Forhandling af redegørelse nummer R19. Det er børne- og undervisningsministerens redegørelse til Folketinget om folkeskolereformen. Forhandlingen er åbnet. Den første, der får ordet, er hr. Jens Joel fra Socialdemokratiet. Velkommen. Tak for det, formand. Det er ligesom om, der er nogen debatter i Folketinget, som sådan indgyder en særlig ærefrygt, synes jeg. Og når man skal have en debat, som på mange måder er sådan helt åben, men som også jo i virkeligheden handler om noget af det mest afgørende i vores samfund, i vores fællesskab, så kan man næsten sådan blive helt paf over, hvor man skal starte. Og der er jo ikke nogen tvivl om, at folkeskolen er sådan et område. Det er her, vi lærer for livet. Det er her, vi får meget mere end faglige færdigheder. Vi bliver til hele dannede demokratiske borgere, til individer i et fællesskab. Og vi knytter bånd, skaber tillid på tværs af etniske, kulturelle, sociale baggrunde. I daginstitutionerne er vi jo nok for små til for alvor at skabe de bånd. Efter grundskolen går vi hver vores vej. Og derfor så er folkeskolen en helt afgørende fællesskaber i vores samfund. En skole, der ligger fundamentet til, hvordan vi mestrer både hverdag, uddannelse og det videre liv. Og derfor er det jo noget, som rigtig mange af os går rigtig meget op i. Det er derfor, der er så mange ude i samfundet omkring os, som diskuterer folkeskolen så meget. Og det er jo også derfor, at vi i flere omgange har taget store livtag med, hvordan vi sikrer en bedre folkeskole. Og i dag skal vi diskutere den seneste folkeskolereform. Hvad har resultaterne været? Hvor langt er vi kommet? Er vi i virkeligheden lykkedes med vores forhævne? Og den meget korte og lidt nedslående konklusion er jo, at vi ikke er i mål. I hvert fald ikke endnu. De faglige resultater er ikke blevet så gode, som vi havde håbet på. Trivselen er ikke blevet hævet markant. Vi har ikke fået brudt den sociale arv i uddannelsen. Og i offentligheden har det jo måske meget naturligt også ført til, at der er nogle stemmer, som har sagt, jamen så må vi jo konkludere, at folkeskolereformen var en fejl, og så lad os afskaffe den igen. Men det ville være både lidt for letkøbt og forkert. Altså for det første, så er rigtig mange af de problemer, som vi står med i dag, det var jo også problemer, der fandtes før folkeskolereformen. At alt for mange går ud af skolen uden at kunne læse, skrive og regne, var et problem. At drengene sakker bagud er også noget, der er startet før folkeskolereformen. At vi måske har fået skabt en lidt for stillesiddende akademisk, måske også lidt for abstrakt. Folkeskole er et ældre problem. At vi ikke bryder den negative sociale arv i uddannelsessystemet er en gammel effekt. Og derfor så kan man jo sige, at nogle af de ting, som vi håbede på, at folkeskolereformen kunne give os svaret på, der må vi erkende, og det skal jeg vende tilbage til, at det ikke er på alle de områder, hvor vi faktisk håbede, at vi satte ind over for de her problemer, at vi kan se i hvert fald endnu, at der er en effekt. Men det er også vigtigt at sige, at ting selvfølgelig tager tid. Og det er ikke en undskyldning for, at vi ikke skal begynde at diskutere udfordringerne. At vi ikke skal begynde at forbedre, at vi ikke skal begynde at lave om. Det har vi jo allerede gjort, både under den tidligere, men også under den her regering, taget fat på folkeskolen. Men det er måske bare for at perspektivere til, at det er ikke det hele, der kan laves på den halve tid. Og i øvrigt, at folkeskolereformen, og det synes jeg også, vi skal anerkende, blev, om man så må sige, indført i et vanskeligt klima. Dels var der selvfølgelig diskussionen omkring arbejdstidsaftalen og altså lærernes arbejdstid, men der var også hele spørgsmålet om inklusion, skolesammenlægninger rigtig mange steder, så man må jo indrømme, at den opgave med at få skolen til at fungere endnu bedre, har også haft vanskelige vilkår, og jeg tror også, vi kommer til at diskutere ting, der ligger uden for folkeskolereformen, eksempelvis inklusionen i forhold til, hvorvidt det er muligt, at komme i mål med det, vi har sat os for. Men det er som sagt ikke nogen undskyldning. Jeg vil alligevel lige prøve at tage fat i nogle af de elementer i folkeskolereformen, som vi nu i dag, på baggrund af den i øvrigt glimrende redegørelse, som,
regeringen har fremsat forud for debatten i dag, på at tage fat i nogle af de ting, jeg synes er mest interessante. For det første, så hele ambitionen om at få en varieret skoledag. Der kan man jo se, at de steder, hvor det faktisk er blevet en varieret skoledag, der er tilfredsheden, elevernes opfattelse af skoledagens længde, også langt mere positiv end de steder, hvor man ikke har fået lavet en varieret skoledag, hvor man faktisk ikke har fået bevægelsen eller den åbne skole eller den understøttende undervisning til at blive en del af et naturligt flow. Og det fik mig til at tænke på, at særlig Niels Helveg's hustru på et tidspunkt skulle have sagt til ham, da han var på vej på talerstolen, at husk nu, Niels, en kort, kedelig tale er bedre end en lang, kedelig tale. Og det synes jeg jo er ret sjovt sagt, udover at jeg synes, Niels Helveg's taler ofte var meget, meget gode og underholdende, så er det jo i hvert fald også det, man må sige om en skoledag. At en lang, kedelig skoledag er ikke bedre end en kort, kedelig skoledag, men det, der var pointen med folkeskolereformen, var jo ikke, at vi skulle have en længere kedelig skoledag, det var, at vi skulle have en mere varieret skoledag. Og det er vi ikke i mål med. Så var der diskussion omkring flere timer. Og der må vi bare også konstatere, at det er jo i hvert fald ikke sådan, så der er en en-til-en sammenhæng imellem, at flere timer nødvendigvis giver et højere fagligt output, altså bedre resultater. Og det kan jo både være fordi, at man allerede har den mængde timer, man skal have, men det kan jo også have noget at gøre med kvaliteten af timerne. Og derfor synes jeg egentlig, at vi skal fordomsfrit diskutere, hvad er egentlig balancen i det der med flere fagtimer. Og kunne man i virkeligheden forestille sig, at nogle af dem, der har det svært på nogle af de faglige akademiske discipliner, at de i virkeligheden måske mangler en succesoplevelse, måske i nogle andre praktiske ting, som gør, at man kommer ud af den der skoletræthed og den negative spiral, man måske er endt i, og hvor en ekstra matematikteam i det, man har det svært med, ikke nødvendigvis er det, der knækker koden, men måske, at man får lov til at få en succesoplevelse et andet sted, og så vender tilbage til de matematikopgaver, man ikke havde nemt ved. Så vi skal diskutere mængden af timer, og hvordan vi indretter det, og hvordan vi sikrer kvaliteten i de timer, vi har. Så er der diskussionen omkring lektier, og jeg har selv, og det indrømmer jeg gerne, været en af dem, der sagde, at noget af det vigtigste ved den her folkeskolereform, det var, at man skulle være mindre afhængig af, om man kom hjem til et hjem, hvor man kunne få hjælp med lektierne. Det var derfor, der var flere lektier, der skulle ordnes i skolen. Der er bare ikke rigtig noget, der tyder på, og det er faktisk, og den vil jeg godt have lov til at sige helt åbent, det undrer mig lidt, eller det forvirrer mig en lille smule, at man faktisk ikke kan se en sammenhæng. Der er faktisk noget, der tyder på, at man får bedre resultater de steder, hvor man har lektier for. Så kunne man jo sige, at der er noget med at øve sig. Det tror jeg ikke, vi skal underkende. Derfor tror jeg også, vi skal turde diskutere, at det faktisk er vigtigt at øve sig. Men der er måske også et eller andet med, at noget af forklaringen handler om, at nogle af dem, der har lektier med hjem, måske er nogle af dem, der har sværest ved det, og derfor kan der være en naturlig skævhed i undersøgelsen. Men ikke desto mindre synes jeg, at det er interessant, at vi ikke er kommet det til livs. I forhold til den sociale arv og det at udviske baggrunden, så kan man jo også sige, at der var en skolepolitiker eller en skoledebattør, som sagde til mig på et tidspunkt, at man må godt gå i hundene, det må bare ikke ligge i kortene. At man ligesom kan sige, at det vigtige ved den sociale arv i skolen er sådan set ikke præcis, hvad man bliver til, men det vigtige er, at det ikke er forældrenes baggrund, der definerer, hvad man bliver til. Og det er meget vigtigt at sige her, at det er jo ikke sådan, at man nødvendigvis skal gå længere tid i skole end sine forældre. Der kan være, man kan sagtens bryde arven ved, at man bliver VVS'er, selvom man er datter af en kant mag, men man kan også bryde arven ved, at man bliver professor, hvis man er søn af en ufaglært. Og det er vi ikke gode nok til i skolen, og jeg tror, at en af grundene til, at vi ikke er gode nok til at samle alle børnene op, er fordi vi ikke er gode nok til at lave den alsidige skole, som egentlig var en af ambitionerne bag det her. Måske også fordi vi har en skole, der er for akademisk, måske for stillesiddende, måske for meget ansvar for egen læring, måske nogle sociale koder, som kan have nogle bestemte slagretninger i forhold til, hvem er det egentlig, der forstår at gribe de muligheder, der ligger i den projektorienterede undervisning og ansvaret for egen læring og alle de der ting. Skal vi i virkeligheden også bare sørge for, at der er styr på de grundlæggende fagligheder? Og hvordan kommer vi derhen? Jeg tror, vi skal diskutere det med dem, der skaber skolen i hverdagen. Og så er jeg ved at
runde af, for min taletid er også ved at udløbe. Og det skal bare være med det, den klare appel, at nu tager vi fat på at diskutere, hvordan vi gør skolen bedre. Men vi gør det på to måder, som er ret vigtige. For det første gør vi det sammen med de aktører, som skaber skolen. Lærere, ledere, pædagoger, forældre, elevorganisationer, kommunerne, forvaltningerne. At det er i et partnerskab om skolen. Og for det andet, så tror jeg, det vil være uklogt, hvis man forsøger at lave et big bang og lave en stor reform, der løser det hele. Tværtimod tror jeg, at vi har brug for at sætte ind og diskutere, hvor er der nogle udfordringer, og hvordan kan vi løse dem, og så må vi bid for bid forbedre den folkeskole, som vi alle sammen brænder så meget for. Tak. Tak til hr. Jens Joel. Der ønsker et par kort bemærkninger til ordføreren, og det er først til hr. Jacob Mark, Socialistisk Folkeparti. Værsgo. Ja, tak for talen, og for et godt samarbejde om undervisningsområdet. Jeg synes, det var en opmuntrende afslutningsdebat i går. Jeg tror ikke, jeg kan huske i min tid, at der er blevet snakket så meget om skole, og at det vil være så i den rigtige retning, hver gang der bliver talt om den, i min optik i hvert fald. Når det er sagt, så er jeg også nødt til at sige, at jeg i den tid, jeg har været folketingsmedlem, har oplevet Socialdemokratiet som den lange skoledags sidste bastion. Og der blev jeg meget opmuntret af at høre hr. Jens Joels tale. Men jeg mener jo, det er en grundlæggende fejl, at man tror, man får en bedre skole af at have en lang skoledag, når kvaliteten ikke er fulgt med, når der er flere i klasserne, når lærerne har dårlig forberedelsestid, når der ikke er tid til tovoksenordning og alle de her ting, som vi egentlig vil fælles. Så er det ikke en idé at gøre op med det der lidt hellige princip om at have et vis antal fagtimer. For eksempel skære i en eller to fagtimer om ugen, for eksempel være villig til at kigge på den understøttende undervisning, og så i stedet holde ressourcerne i skolen til flere timer med to voksne, eller turboforløb, eller hvad man nu synes er vigtigt i skolen. Ja, der er mange steder at angribe det her. Altså, jeg synes jo måske, at SF, til trods for, at vi lavede reformen sammen, så synes jeg måske, at SF var lidt hurtigt til at sige, at hvis vi bare skruer baglæns og går tilbage til det, vi havde før, altså en kortere skoledag igen, så får vi løst problemerne. Og der var en af mine pointer i talen jo også, at det var heller ikke godt før reformen. Men jeg anerkender, og det var jo derfor, jeg sagde det med den lange, kedelige skoledag, også selvom det er lidt groft, fordi det er selvfølgelig ikke sådan, det er, men at forudsætningen for, at det er meningsfuldt, er selvfølgelig, at det giver den mere alsidige undervisning. At det gør, at flere elever får mulighed for at komme med, fordi der er tid til at komme rundt om det på nye måder. Og ja, det har en konsekvens, om kvaliteten følger med, om ressourcerne følger med, og om man faktisk kan levere gode timer i de timer, der er. Så er det også klart, at det der med at lave en binding på timerne, har jo også i nogen grad handlet om at sikre, at skolen ikke blev et sted, hvor man kunne hente penge, hvis man havde brug for det. Og derfor synes jeg, vi skal diskutere, hvordan vi laver kloge håndjern på skolen, på den måde forstået, at det ikke bliver et sted, hvor man kan spare, men at vi giver bedre muligheder for, at man lokalt kan indrette det, måske helt ud i klasserne, til de elever og hvad de har brug for. Hr. Jacob Mark. Ja, det er rigtigt, at vi temmelig hurtigt konstaterede det åbenlyse, nemlig at det ikke fungerer derude, fordi der vises al løbende forskning i forhold til skoledagens længde og i forhold til lærernes forberedelsestid. Og jeg tror, man kan tegne en lille linje mellem, hvornår jeg blev undervisningsordfører og hvornår vi meldte det ud. For at sige, jeg har aldrig været tilhænger af lange skoledage. Jeg tror på kvalitet i skolen mere end kvantitet. Og jeg mener ikke, det er muligt at skabe den alsidighed og alle de ting, vi vil med at bekæmpe negativ social baggrund, når man bare smører ressourcerne fladt ud. Og derfor håber jeg sådan, at Socialdemokratiet kunne være med på en model, hvor man skaber en model, hvor man holder ressourcerne i skolen fortsat med en minimumsressource, men at man gør det mere frit ude lokalt, hvordan man vil bruge de penge til at gøre de ting, vi vil fælles. Hvorfor? Det er jo rigtigt, at ordføreren ikke sad i Folketinget, da SF indgik skolereformen, og jeg kan sagtens høre, at hr. Jacob Mark har haft et andet blik på det. Jeg tror, at det, der er vigtigt her, det er at sige, at hvis vi gerne vil sikre, at alle børn kommer med, så har vi faktisk brug for forskellige slags undervisning, og vi har også brug for tid i skolen til at komme rundt om problemstillinger på flere forskellige måder. Og det er derfor, at der faktisk også er brug for en volumen i skoledagen. Og derfor har jeg jo sådan set fuld anerkendelse for, at på den måde, det har været implementeret, og det kan vi jo se, også selvom man skal have tålmodighed med det, så har det ikke haft de ønskede effekter. Og det handler
nok i høj grad om kvaliteten, men jeg tror ikke, løsningen er at sige, at man kan nå det hele på den halve tid, fordi vi skal rundt også om de praktiske ting. Vi skal også rundt om de elever, der har svært ved at lære det på den måde, vi kan nå. Og nu kan jeg se, at jeg ikke kan nå noget som helst mere. Jamen, jeg anerkender, at når man taler om grundskolen, så kan det være, ja, det er et bredt emne. Ikke desto mindre, så er der endnu en, der gerne vil have en kort bemærkning til ordføreren, og det er fru Mette Thiesen, Nye Borgerlige. Værsgo. Tusind tak. Det kommer nok vildt meget bag på ordføreren, at jeg gerne vil stille nogle spørgsmål til det her. Folkeskolereformen bør jo simpelthen skrottes. Jeg er skolelærer af uddannelse, og var en af dem, som havde, lad os sige, den tvivlsomme fornøjelse af at stå med en fuldstændig uunderbygget reform, hvor som bare tydeligt præg af, at politikerne synes, at de vidste bedre, hvordan man lavede en god skole, i stedet for os, der faktisk stod derude og var fagpersoner på området. Så er ordføreren ikke bare enig med mig i, at den fiasko, som folkeskolereformen har været, egentlig bare udtryk for, at politikerne de skal holde fingrene væk og lade de dygtige fagfolk ude på skolerne lave den gode skole, som de er allerbedst til? Ordføreren? Det sidste først. Jeg synes ikke, politikerne, jeg synes ikke, vi som folketing, jeg synes ikke, man som regering, skal blande sig uden om folkeskolen og noget så vigtigt. Men når vi har lanceret og gået ind i det, vi kalder Sammen om skolen, med de parter, som fru Mette Thiesen også refererer til, altså dem, der skaber skolen i hverdagen, så er det jo en anerkendelse af, at det er den måde, vi bedst skaber folkeskole på. Og så er til spørgsmålet om, hvorvidt man skal skrotte folkeskolereformen, så vil jeg bare i al stilfærdighed erindre om, at mange af de problemer, som vi ikke har fået løst med folkeskolereformen, de var der jo også før reformen, og dem vil man ergo heller ikke få løst bare ved at skrotte folkeskolereformen. Derfor synes jeg, det bliver sådan lidt letkøbt at sige, hvad sagde vi? Vi skulle bare gå tilbage til det, vi havde før, fordi det løser heller ikke problemet. Vi har for mange, der ikke lærer det, de skal i skolen. Det er vi da nødt til at tage alvorligt. Og så kan det godt være, at vi skal gøre det også med tilpasninger af den reform, som er nu. Fru Mette Thiesen. Jamen, jeg er fuldstændig enig i, at politikere igennem årtier har blandet sig alt for meget i præcis, hvordan man skulle undervise, og hvad man skulle, hvordan man skulle lave skolen, fordi man i bund og grund har haft en eller anden holdning til, at alle skoler skulle være ens. Og den holdning deler vi bare ikke i Nye Borgerlige. Og jeg deler den overhovedet. Jeg har aldrig nogensinde delt den. Jeg synes, det er en styrke. Jeg synes, det er en styrke, at hver enkelt skole kan noget særligt. Fordi der er meget stor forskel på, hvordan man skal lave skole i Hirtshals og i Hørsholm. Hvordan man skal lave skole i Skagen og i Gedser. Der er stor forskel, og gudskelov for det. Så kan ordføreren ikke bare bekræfte, at det her med at lave en one size fits all, det ikke er løsningen for at lave den gode skole. Den gode skole skal gro op nedefra af dygtige fagfolk. Den skal ikke proppes ned over hovedet på dem herinde fra Christiansborg. Ordføreren? Altså det, der er vores opgave, er vel i virkeligheden at sikre, at alle elever, uanset hvor de bor, uanset hvor de går i skole, går i en god skole. Men det er ikke at forveksle med, at de går i en skole, der er fuldstændig ens. Altså, vi vil gerne diskutere, hvordan vi kan skabe mere ejerskab lokalt, mere frihed, altså at sikre mere rum til den faglige dømmekraft ude på skolerne. Men selvfølgelig er det også vores opgave at sikre, at det er en god skole, altså også uanset, om det er i Hirtshals eller i Hørsholm. Og det er jo den balance, vi skal finde. Næste kort bemærkning er til fru Ellen Trane Nørby, Venstre. Værsgo. Ja, tak. Tak for det. Altså, jeg synes, ordføreren kommer lidt let rundt om det der med, at der skal være tid til fordybelse, der skal være tid til fagrækken, der skal også være tid til hele dannelsesdimensionen. Det oplever jeg jo ikke, at der er nogen af os, der er uenige i. Men der, hvor der ligger en uenighed, det er jo diskussionen om, er det ministeren, og centralt, man skal bestemme det og regulere det? Eller er det egentlig en af de opgaver, vi tror på, at man som skole, som skolebestyrelse, som skoleledelse, jo sådan set har som sin kerneopgave? Altså, hvor er det, man driver den gode skole hen? Er det lokalt, eller er det centralt? Vi tror på, at det er lokalt, og vi tror sådan set også på, at man godt kan sikre både varieret undervisning og bevægelse og praksisfaglighed og andre, hvis vi giver dem rammerne og ressourcerne til at kunne lave en stærk skole lokalt. Jeg vil egentlig spørge ordføreren om noget andet. Jeg følte mig bare kaldet til at sige, at det er jo ikke et enten eller. Det er bare et spørgsmål om, hvor det skal reguleres. Men jeg vil egentlig gerne spørge ordføreren, om ordføreren og Socialdemokraterne på baggrund af den redegørelse, vi nu har fået,
genovervejer, hvor klogt det var at lave et lovindgreb mod lærerne med lov 409, som den nuværende statsminister, fru Mette Frederiksen, jo stod bag som beskæftigelsesminister. Hvorfor? Jeg må indrømme, jeg er faktisk ikke helt sikker på, hvad den kommentar rettede sig til omkring, at jeg skulle være kommet nemt om ved det. Altså, uanset hvor man planlægger, hvordan skoledagen sammensættes, så kræver en skoledag, der når rundt om alle de her forskellige ting, jo en eller anden volumen. Og jeg er sådan set med på at diskutere, og det er også KL foreslår det også nu, hvordan kan vi på en eller anden måde sikre større manøvredygtighed, uden at det bliver en mulighed for at skære ned. Og jeg glæder mig ekstremt meget over, at der nu er indgået en arbejdstidsaftale, fordi det vil altid være sådan, og det er ligegyldigt, hvem der sidder i regeringen, men min holdning vil altid være sådan, at overenskomster, arbejdstidsaftaler, alt den slags, det er langt bedre, hvis det er aftalt, end hvis det er lovgivet om. Fru Ellen Trane Nørby. Jo, jeg tror, jeg vil koncentrere mig om det, jeg egentlig stillede et konkret spørgsmål om, så kan vi tage den anden del af debatten senere. Lovindgrebet. Altså lov 409, som den nuværende statsminister, fru Mette Frederiksen, der var beskæftigelsesminister på daværende tidspunkt, lavede mod lærerne. At det noget, som Socialdemokraternes ordfører i dag ligesom vil sige, det var godt nok ikke særlig smart. Og når jeg spørger, så er det jo fordi hele afsættet for folkeskolereformen var en konflikt og ikke en dialog og en samtale. Og det kan vi jo se også i den redegørelse, vi har fået, hvor meget det har præget folkeskolen negativt. Tak for det. Den situation, som vi var i, og som Venstre i øvrigt var i sammen med os tilbage, med omkring lov 409, det var jo ikke nogen situation, der var ønsket eller hensigtsmæssig eller havde været bedre. Altså vi ville langt hellere, det er derfor vi er glade for, at der nu er en aftale, langt hellere sikre, at den slags, også omkring arbejdsforhold, bliver reguleret af parterne. Det vil jo altid være førstevalget. Og ja, jeg er enig i, at i det omfang, man overhovedet kan, så er det jo meget bedre at samarbejde. Det er derfor, vi lægger op til det. Tak. Den næste korte bemærkning er til hr. Jakob Sølhøj fra Enhedslisten. Tak for det. Jeg tjekkede lige betænkningen til lov 409. Jeg kan se, at Enhedslisten og Liberal Alliance stemte imod, alle andre stemte for, men det var nu ikke det, jeg ville sige noget om. Denne her bid-for-bid-tænkning, som ordføreren er inde på, og som jeg også har set ministeren give udtryk for. Måske er det rigtigt, måske er det ikke rigtigt. Jeg har tænkt, kan det ikke være en lidt mekanisk tilgang til det? Fordi flytter man en ting i skolen, så har det vel nemt indflydelse alle andre steder. Så jeg er ikke sikker på, at det er rigtigt, at vi nu siger, at nu må der en stor reform til igen, selvom det kunne være fristende. Men bliver det ikke lidt mekanisk at tro, at det kan vi bare løse sådan problemstilling for problemstilling? Hvorfor? Jeg kan udmærket huske, hvem det var, der stemte for og ikke for på 409. Det var jo også min bemærkning til den tidligere spørger. Men jeg kan faktisk godt forstå hr. Jakob Sølhøjs dilemma her. Fordi det er jo rigtigt, at uanset hvilken brik man skubber til, eller uanset hvad man ligesom piller ved, så har det jo konsekvenser for nogle andre ting. Jeg tror, min egen erkendelse er måske bare, at skolen er også en så kompleks størrelse, så man kan sige sådan, det er også ekstremt svært at kaste rigtig meget op i luften, og tro, at man kan designe sig ud af, hvordan det så skal lande, hvis man har alt for mange bolde i spil. Og det er simpelthen den usikkerhed, jeg har. Og i øvrigt tror jeg, at parterne har ret, når de siger, at folkeskolen har mere brug for ro, men den har selvfølgelig ikke brug for, at man ikke tager problemerne alvorligt. Og derfor tror jeg, at vi i samarbejde med parterne på skoleområdet simpelthen bliver nødt til at tage det bid for bid, men jo selvfølgelig med det blik for, at hver gang man ændrer noget, så skubber det selvfølgelig også til nogle andre ting, men uden at tro, at vi kan lave en masterplan og løse det en gang for alle. Tak, hr. Jakob Sølhøj. Og selvom jeg er lidt skeptisk over for det her bid for bid, så vil jeg tage en bid alligevel. Den understøttende undervisning. Nu har vi jo besluttet, at den behøver man ikke at have i hele næste skoleår. Tænker ordføreren, at den understøttende undervisning har overlevet sig selv, eller måske rettere aldrig kom i gang,
sådan så vi må sige, at det, at vi har sagt farvel til den i det kommende skoleår, det nok er et skridt på vejen til et endeligt farvel. Så de aftaler, vi har lavet oven på corona, og som jo har været et udtryk for, at der var en ekstraordinær opgave, der skulle løftes, dem kan man nok ikke tage som udtryk for, at det er sådan, skolen permanent skal indrettes. Men jeg er jo enig i, at når vi har lavet den aftale, fordi der var en særlig opgave, der skulle løses, men samtidig har sagt, at det, man kan gøre med det, er at konvertere det, så har vi jo også insisteret på, at om man så må sige, de ressourcer bliver i skolen for at løfte en særlig opgave nu. Vi har ikke konkluderet, vi har lavet særlige aftaler omkring coronahåndtering, opsamling på faglig social efterslæb, men vi har ikke konkluderet på, hvad der skal være den permanente løsning. Undskyld. Tak for det. Tak til hr. Jens Joel. Der er ikke flere korte bemærkninger til den socialdemokratiske ordfører. Så den næste ordfører er fra Venstre. Tak for det. Værsgo, fru Ellen Trane Nørby fra Venstre. Tak, fru formand. Tak for ordet. Og tak for redegørelsen. Ja, eller hvad man nu skal sige. Altså, fordi det er jo ikke, fordi det er opløftende læsning. Og jeg må også sige, at efter redegørelsen har været forsinket i mere end halvandet år, så havde jeg måske også forventet eller tænkt, at ministeriet og ministeren ville have samlet op på nogle yderligere ting, end det vi vidste i forvejen. Fra følgeforskningen, fra TIMS, fra de forskellige andre undersøgelser, der er lavet. Fordi på den måde, så kommer redegørelsen jo egentlig bare med halvandet års forsinkelse, men med det samme indhold, som vi alle sammen har kredset om gennem længere tid. Med et indhold, som fortæller os det, vi godt vidste i forvejen, og som hele sektoren har råbt op om, om ikke i overvis, så i hvert fald i rigtig, rigtig lang tid. Hvis man kigger på det faglige, som var et af målene for folkeskolereformen, så er eleverne jo ikke fagligt blevet løftet. Hvis vi kigger på trivsel, så er trivsel desværre ikke blevet løftet, selvom det var et af målene for folkeskolereformen. Faktisk kan man se, det er jo ikke signifikant, men hvis man kigger på undersøgelserne, så er det gået marginalt tilbage. Uden dog at ligesom være betydeligt. Hvis vi kigger på det, som vel egentlig sådan var det, vi alle sammen brugte rigtig, rigtig mange kræfter på i forbindelse med forhandlingerne, nemlig at bryde den negative sociale arv. Altså, hvordan kunne vi nu endelig lykkes med at sikre, at der ikke var så mange børn og unge, der forlod grundskolen, uden reelt set at have basale kundskaber i dansk og matematik? At vi nu endelig skulle have en skole, der både talte til drengene og til pigerne, med variation, med åben skole, med bevægelse, at nu skulle vi skabe en skole, der var mindre akademisk, mindre fokuseret på de børn, der kom fra et hjem med bogreoler fyldt med bøger og forældre, der var ambitiøse på deres børns vegne. En skole, der brød den negative sociale arv og løftede alle elever og gav dem mulighed for egentlig at løfte dem videre ud i verden og udleve de drømme, de hver især havde. Fordi vi godt ved, at kundskaber, kompetencer og færdigheder, at have det i bagagen, er en vigtig forudsætning for, at man også har nøglen til at åbne de døre til de drømme, man hver især har. Når vi læser redegørelsen, så kan vi desværre læse det, som fagfolk har fortalt os gennem lang tid, nemlig at vi grundlæggende ikke har fået en bedre folkeskole af den folkeskolereform, der nu har 7 år på bagen. Og jeg må bare sige, når vi læser redegørelsen og igen ser sort på hvidt skemaerne trykt på, hvor stor faglig forskel der er på eleverne, der har gået mere end 5 år i en fri eller privatskole, altså en fri grundskole, sammenholdt med elever, der har gået i folkeskolen. Også når der er sket de korrektioner, der skal ske, så kan vi se, at der er en enorm faglig forskel. At vores frie grundskolesektor sådan set fagligt formår at løfte vores elever langt bedre. At når vi kigger på ejerskabet, følelsen af, at det er vores skole, noget vi jo egentlig, i hvert fald fra venstre side, mener er noget af det vigtigste identitetsmæssigt også omkring folkeskolen, nemlig at det er folkets skole, at det er fællesskabets skole,
og at vi kæmper for den. At det der med at have ejerskabet ude lokalt jo ikke er blevet styrket med folkeskolereformen. Snarere tværtimod. Desværre er der flere og flere ledere, der aldrig har gået til flere møder inde på forvaltningen og oplevelsen af, at der bliver styret ovenfra, i stedet for at ejerskabet ligger ude på skolen. At ledelsen til at være synlig, til at være til stede, til at lede os fagligt, lærerne og sikre identiteten, profilen, udviklingen, ambitionerne for den enkelte skoles vejen, ikke er lykkedes. Og derfor må man nok også bare sige, i hvert fald når vi kigger på redegørelsen, at svaret på folkeskolens problemer, det er ikke at drukne folkeskolen i regler og jernlænker, sådan man bare må konstatere, at folkeskolereformen jo på mange måder gjorde. At det socialdemokratiske prestigeprojekt, som jeg jo nok tror, vi alle sammen oplevede, det var dengang den daværende SSF radikale regering fremlagde folkeskolereformen, og den daværende beskæftigelsesminister, fru Mette Frederiksen, også gennemførte lovindgrebet mod lærerne. Noget, vi jo efterfølgende har fået dokumentation for, jo var planlagt på forhånd. Så skabte vi jo ikke kun et grundlag for den folkeskolereform, vi har i dag. Men vi skabte også grundlaget for, at folkeskolereformen blev født i en konflikt. En konflikt, der på mange måder har været ødelæggende for udviklingen i folkeskolen. Fordi det netop gjorde, at det ikke var et samarbejdsprojekt, men at det fra starten af, var et projekt, der havde rigtig mange modstandere. Jeg kan forstå på ministerens sådan kronik, som følger redegørelsen, at ministeren nu ønsker et forum til at være sammen omkring folkeskolen. Det vil jeg gerne rose ministeren for at hilse velkommen. Jeg oprettede også selv som børneundervisningsminister et lignende forum, der hed Kvalitetsforum for Folkeskolen, og som vi jo oprettede tilbage i 2015 som en konstatering af, at alle samarbejdsstrukturer omkring folkeskolen reelt set var brudt sammen i forbindelse med lovindgrebet. Og det kan man bare læse, om ikke på sort og hvidt med bogstaver, men så mellem linjerne i den redegørelse, der ligger. At det, at folkeskolereformen blev født ud af en konflikt, også har påvirket implementeringen. Det har påvirket den manglende implementering, det har påvirket de elementer, der stadigvæk ikke er implementeret. Og derfor har folkeskolen behov for mindre detailregulering, færre regler, mere frihed. Frihed til at genskabe et lokalt engagement, en stærk folkeskole, hvor fagligheden er i centrum, hvor de beslutninger, man træffer i langt højere grad, er forankret lokalt, ved at vi flytter magten tilbage på skolerne, både i ledelsesrummet, men også i skolebestyrelserne. Fordi det er aktørerne omkring den enkelte skole, der også ved, hvad det er, der er vigtigt på det sted. En skole på Sydals er ikke det samme som en skole på Indre Nørrebro. Det skal det heller ikke være. Fordi det skal afspejle de lokale samfund, som folkeskolen er en del af. Og derfor skal vi give friheden, både ledelsesmæssigt via skolebestyrelserne, men også friheden i et fravær for så meget lovgivning, som der ligger på nuværende tidspunkt, til at man kan skabe en stærkere, mere fagligt funderet folkeskole lokalt. Hvor der er mere fokus på, hvordan man netop skaber den stærke folkeskole, jeg egentlig oplever, var målet med den folkeskolereform, vi så debatterer i dag. Jeg kan læse det, ministeren har udtalt, at ministeren og regeringen mener, at der stadigvæk er behov for tid. Tid til at implementere reformen. Jeg synes allerede i 15, da jeg blev børneundervisningsminister, at det var svært at ligesom helt mobilisere tiden og tålmodigheden til, at de ting, som vi allerede på det tidspunkt oplevede, var en udfordring, ikke bare skulle køre videre. Det var også baggrunden for, at vi i et godt samarbejde med forligskredsen lavede muligheden for at kunne omkonvertere den understøttende undervisning via paragraf 16b. Det var baggrunden for, at der efterfølgende blev reduceret markant på de faglige mål, hvor der var over 3.000 mål, der bandt folkeskolen. Det var baggrunden for, at vi afskaffede 96% målsætning, som mere havde fokus på tal, end på, hvilke behov børn har. Men man må også bare konstatere, at vi ikke er i mål endnu. Og derfor er jeg sådan set enig i, at det her handler ikke om, at man skal lave en helt ny folkeskolereform for bunden. Men det handler grundlæggende om, at de bidder, jeg kan forstå, ministeren vil tage, ikke handler om mere lovgivning, men handler om frihed. Frihed, muligheder, fleksibilitet til at skabe faglighed,
få fokus på kundskaberne, færdighederne og kompetencerne derude, det lokale ejerskab, og skabe en stærk skole, hvor aktørerne omkring skolen også har ejerskabet og partnerskabet for skolen. Hvis vi kigger på tallene i redegørelsen, så er der kommet rundt regnet 10.000 flere elever i de frie grundskoler siden reformens begyndelse. Det kan man jo som liberal og stor tilhænger af det frie valg egentlig bare tænke, nå ja, sådan er det. Og vi har ikke noget problem med, at der er flere, der vælger en fri grundskole. Men vi må sige, at vi ser bekymring med det, når vi kan konstatere, at det er fordi, det er blevet et fravalg af folkeskolen, mere end det nødvendigvis er blevet tilvalg af de frie grundskoler. Og derfor har vi behov for, og det håber vi på, at ministeren og regeringen også vil indkalde til forhandlinger til, vi har behov for at lave en frihedsreform for folkeskolen, hvor vi laver nogle forandringer i det, der ligger nu. Hvor vi tager bestik af redegørelsen, hvor vi giver dem den mulighed for at skabe en stærkere lokal skole, som vi kan se, at de frie grundskoler har, og som stadigvæk gør de frie grundskoler stærke, og stærkere end folkeskolen, hvis vi kigger på de faglige resultater. Og derfor, ja, en reform skal have tid, men den tid er også gået, og nu er det tid til, at vi i fællesskab, også i forligskredsen, handler på den redegørelse, der ligger, og laver de justeringer, som aktørerne også har bedt om, at muliggøre den stærke folkeskole, vi både har behov for, og som vi har brug for til at løfte alle børn og unge i Danmark, og gøre, at lærerne igen også får tid til kerneopgaven, og tage sig af den gode, inspirerende undervisning, der flytter vores børn, og giver dem mulighed for at udleve deres drømme. Tak for ordet. Tak for det, og der er et par korte bemærkninger. Først her Jacob Mark fra SF. Jeg er og har altid været meget glad for, at fru Ellen Trane Nørby er Venstres undervisningsordfører. Fordi at jeg oplever, at fru Ellen Trane Nørby brænder for frihed. Og det er ikke givet hverken i rød eller blå blok. Når det så er sagt, så oplever jeg, at der er en hemsko for... Altså i forhold til at give reelt frihed til skolerne på noget, som er ret vigtigt, nemlig fagtimerne og hvordan man fordeler dem. Altså man har jo besluttet, at lige præcis dansk, matematik og historie, der skal der være konkrete minimumstimetal. Jeg har ingen forklaring på, hvorfor historie er det. Det er et vigtigt fag, men det er der også andre, der er. Så er der dansk og matematik selvfølgelig kernefag i forhold til børnenes kundskaber. Men jeg er en af dem, der tror på, at nogen, for eksempel nogle af drengene, lærer bedst matematik i andre fag. Altså lærer matematik igennem håndværk og design osv. Og hvis vi tror på frihed, vil det så ikke give mening at løsne op på minimumstimetallene i de enkelte fag? Og jeg tror måske, det er der, hvor jeg har været i Folketinget igennem længere tid og set, hvad der skete, før vi satte et minimum på blandt andet dansk og matematik. Nemlig, at det blev en spareøvelse for kommunerne. Hvor man hver gang, man skulle finde nogle penge, så skar man en time mig her og mig der. Og derfor tror jeg, at det er vigtigt, at når vi taler om frihed, at vi også taler om frihed under ansvar. Og for mig at se, så nytter det ikke noget, at vi genetablerer en situation, hvor der grundlæggende var op til et års forskel. Et års forskel på en skolegang, om man tog en kommune eller om man tog en anden kommune. På et års undervisningstimer kan man nå rigtig meget, både menneskeligt, udviklingsmæssigt, fagligt. Og den situation er ikke acceptabel, fordi Danmark er et land. Vores folkeskole skal være en fælles national standard, kan man sige. Men det betyder ikke, at alt skal bindes. Og det er der, hvor tingene er kammet over. Men jeg tror ikke, vi skal tilbage til den grøft, hvor vi var ligeglade med, hvor mange eller hvor få timer man fik, når man boede i en given kommune. Mark. Der tror jeg, man skal passe meget på med at gå i det der standardforsvar, for det har jeg hørt lige siden man lavede reformen, det der med, at der var et års forskel osv. Men vi kan jo sagtens lave en model, hvor man sikrer minimumsressourcen ude på skolerne med vejledende timetal og siger, kommunerne må ikke spare på den ressource, der ligger. Vi har vejledende timetal i alle fag, men den præcise timefordeling, matematik kontra dansk, matematik kontra håndværk og design, historie kontra nogle af alle de andre fag, det må man da vurdere lokalt for at nå de faglige mål. Hvordan er det endt med, at det lige er præcis af de tre fag, hvor man skal have minimumstimetal? Hvorfor? Jamen det er jo fordi, det er nogle dannelsesfag, det er de andre fag også, men det er nogle helt basale fag, hvor man må sige, at matematikken åbner nøgler ind i en lang række andre fag. Det samme gør dansk. Hvis du ikke har forstået sproget, så kan du heller ikke læse hverken dine matematikopgaver, men du kan heller ikke læse dine opgaver i naturvidenskabelige fag eller andet. Og derfor er der bare nogle basale kundskaber,
som vi desværre stadigvæk kan se, at der er rigtig mange elever, der forlader grundskolen uden egentlig at beherske i tilstrækkelig grad. Og for mig handler det jo ikke om, at det så skal være nødvendigvis. Det er kun det. Men det handler jo om, at vi skal måle på, hvad resultaterne er. Og stadigvæk på det her punkt, der er resultaterne for skæve, og det er børnene, vi svigter. Så er det her Jakob Sølhøj fra Enhedslisten. Tak. Jeg anerkender sådan set, at der under den forrige regering, dels da fru Ellen Trane Nørby var minister, og dels da Liberal Alliance sad med ministerposten, blev rettet op på nogle af de problemer, der blev skabt med folkeskolereformen. Til gengæld blev der ikke ryddet så meget op i forhold til nogle af de andre problemer, som er blevet rejst af lovgivning eller skabt af lovgivning 10 år senere. Jeg tænker på hele det nationale testsystem. Når nu fru Ellen Trane Nørby taler om, at vi skal skabe en større lokal frihed, indebærer det så også, at Venstre er indstillet på at diskutere, hvorvidt vi kan fjerne de obligatoriske test og finde andre former, sådan så vi overlader spørgsmål om test til afgørelse ude på den enkelte skole og lade det være op til den enkeltes lærers faglige vurdering og håndtere, hvordan man arbejder med test i den enkelte klasse. Hvorfor? Jamen, jeg er sådan set glad for, at Danmarks Lærerforening, Skolelederforeningen, KL, i deres fælles udspil til os, klart og tydeligt har sagt, at de ønsker en evalueringskultur i den danske folkeskole. Det gør vi også fra venstre side. Vi mener sådan set, at åbenhed omkring resultaterne, hvor leveres der, hvor leveres der ikke, både er en forudsætning for, at forældrene kan varetage den opgave, der både ligger i en skolebestyrelse eller over for en skole, bare i rollen som forældre, at man ved, hvordan går det ens barn fagligt. Og derfor er det at have en aktiv evalueringskultur, det får også at se en forudsætning for en moderne skole. Og vi ser ikke nogen modstrid mod det at have en stærk evalueringskultur, som også er nationalt sammenligneligt, og det at få mere frihed på tværs af landet og mere frihed ud på den enkelte skole. Vi er jo allerede i gang med forhandlingerne om, hvordan vi forbedrer det nationale evalueringssystem. Og det er vi jo, fordi de nationale tests jo grundlæggende er sådan en beta-version af et IT-testsystem, som er opfundet i en tid, hvor vi knap nok havde iPhones, og det vil sige, at det trænger i den grad til en opdatering, og det har vi jo allerede aftalt i fællesskab med den aftale, vi lavede i februar måned sidste år. Og derfor tror jeg sådan set godt, at vi kan skabe en stærk national evalueringskultur. Hr. Jakob Sølhøj. Jeg håber, vi kommer til at diskutere det videre, også for at finde ud af, hvor uenighederne egentlig er. Altså, Enhedslisten er absolut tilhænger af en stærk national evalueringskultur. Det vil være mærkeligt at have en skole, hvor man ikke evaluerer. Det jeg spørger til, det er, kan man ikke ændre den måde, vi har organiseret evalueringen på, sådan så den i langt højere grad tager et lokalt afsæt? Så kan det være, at der politisk er behov for noget sammenligning. Det kan man jo gøre ved et udpluk af et test på et vist antal skoler med jævne mellemrum. Men det pædagogiske redskab, var det ikke klogt at overlade det til skolerne og den enkelte lærer? Hvorfor? Jo, der er mange dimensioner af det at have et nationalt sammenligneligt evalueringsredskab. Der er en pædagogisk dimension, der er en ledelsesdimension, der er også den gennemsigtighedsdimension, der handler om, at forældrene har en helt legitim ret og mulighed for at kunne følge med i deres børns faglige udvikling. Og de tre forhold har jo ikke nødvendigvis alle sammen blevet løftet lige godt i det eksisterende system. Derfor skal der forbedringer til, men det, at der er tre sådan afsæt for at have et nationalt evalueringssystem, det mener vi fortsat, der skal være. Men det er jo ikke på bekostning af en stærk lokal evalueringskultur, hvor lærerne også kan supplere med andet. Det nuværende system, det er 10 test i løbet af ens skolegang. Det er jo ikke sådan, at vi har test hver anden uge, som man har i andre systemer. Tak for det. Der er ikke flere korte bemærkninger til Venstres ordfører. Så tak til fru Ellen Trane Nørby. Tak for det. Ja. Og værsgo til Dansk Folkepartis ordfører, hr. Alex Ahrendtsen. Folkeskolereformen har endnu ikke udvirket, hvad hensigten var, nemlig at gøre skolen bedre. Meget enkelt kan man sige, at den hverken er blevet værre eller bedre, og årsagerne hertil er flere. For det første så koncentrerede reformen sig mere om form end om indhold, såsom længere skoledage, bevægelse, understøttende undervisning, lektiehjælp, målstyring, åben skole,
osv. Man troede, at man kunne forbedre ved at ændre på skolens form. Dansk Folkeparti forsøgte at fokusere på indhold, lærernes kompetencer, undervisningens indhold, fagenes kvalitet. Desværre fyldte det ikke meget for de øvrige partier i folkeskoleforligskredsen, med undtagelse af de konservative. For det andet så blandede man reform og lærernes overenskomst sammen, fordi reformen skulle finansieres, selvom Dansk Folkeparti advarede mod denne sammenblanding. Vi sagde ret tydeligt, at man burde afslutte overenskomsten og derefter indlede forberedelserne til en reform, ikke omvendt. Og det skabte som bekendt en enorm lærermodstand mod reformen, og uden at man har lærerne med, så kan man altså ikke reformere en folkeskole. For det tredje så kastede man folkeskolen ud i et kæmpemæssigt eksperiment, hvilket vi også advarede imod. Normalt vil man jo gøre tingene omvendt, basere forandringer på kendt viden, inden man begyndte at forandre. Folkeskolereformen er hovedsageligt fire partiers værk. Socialdemokratiets, Venstres, SF's og Radikales. Dansk Folkeparti og Konservative forsøgte under forhandlingerne at trække i en anden retning, en mere gammeldags retning. Især Venstre og Socialdemokratiet bærer en stor del af ansvaret for eksperimentet. Forberedelserne til en ændring af folkeskolen var allerede afsluttet under VK-regeringen, da Thorning-regeringen overtog regeringsmagten i 2011. Under forhandlingerne var Socialdemokratiet og Venstre i tæt kontakt til stor frustration for både Dansk Folkeparti og Konservativt Folkeparti. SF har så siden skiftet mening, og godt for det, på grund af især lærernes mange protester, og selvfølgelig også fordi der er kommet en ny ung ordfører, hr. Jacob Mark. Efter at fru Ellen Trane Nørby overlod ministerposten til Liberal Alliance, som indtrådte i den nye borgerlige regering, så kom der en ny minister, fru Merete Riisager, som vi i Dansk Folkeparti og SF havde et fortrinligt samarbejde med, og hvor det lykkedes at forbedre afgørende dele af folkeskolereformen trods massiv modstand fra flere sider. Kompetencestyringen blev løsnet op. Det var blandt andet allerede begyndt under fru Ellen Trane Nørby, men ikke ført til ende. Blandt andet også på grund af modstand i ministeriet. Praksisfagligheden blev markant øget, og skolerne fik større frihedsgrader i tilrettelæggelsen af skoledagen. Vi havde lovet hinanden i 2013, at skolen med reformen fremover skulle have ro. Men der har ikke været andet end uro siden da. Den nuværende undervisningsminister, fru Pernille Rosenkrantz-Theil, har lovet, at der ikke kommer en ny guldrandet reform, men at justeringerne vil ske trinvis og i samarbejde med skolens interessenter. Det er en god indstilling oven på de vilde år. Men der er stadig alt for meget opmærksomhed på form frem for indhold. Det bør vi ændre på. God undervisning forudsætter jo fagligt dygtige lærere. Den forudsætter god ledelse. Og den forudsætter ro, rammer og regelmæssighed. Gamle dyder, der fokuserer på indhold. Det, der sker i klasseværelset, er afgørende for, at eleven får de færdigheder og kundskaber, der er nødvendige. Det begynder, og det slutter med læreren. Han og hans faglige dygtighed er omdrejningspunktet for indlæringen. Resten er form og bør være underordnet dette. Folkeskolereformen vendte det hele på hovedet. Man foretrak form frem for indhold. Kære kolleger, det er på tide, at vi er der, kigger og fokuserer på indhold, og det bliver Dansk Folkepartis hovedfokus i de kommende år. Tak for ordet. Tak for det. Der er en kort bemærkning, hr. Jacob Mark. Det synes jeg var en spændende tale, og jeg deler også mange af synspunkterne. Jeg vil dog høre, om ordføreren anerkender, at den lærer, der er så vigtig, det er vi enige om, jo også er afhængig af formen. Altså, fordi hvis en,
hvis selv den dygtigste lærer står i et klasselokale med 28 elever foran sig, det kunne være i en anden klasse, det kan også være i en ældre klasse, og lærerens undervisningstimetal på grund af manglende ressourcer er steget til 29 timer om ugen, så er der jo nogle rammer, der gør det svært at bruge sin faglighed. Så derfor jeg er meget enig i, at vi skal kigge på indhold, men vi er vel også nødt til at kigge på, hvad er det for nogle rammer, vi giver de ansatte, når de skal bedrive deres faglighed. Jo, fuldstændig enig. Problemet er, at man stort set kun har kigget på rammerne, og det er det, vi har diskuteret siden 2013, siden reformen, og den dag i dag, selv her i salen, diskuterer vi rammer. Jo, form og indhold hænger sammen, og selvfølgelig skal lærerne og eleverne og skolerne have gode rammer for at kunne fungere, men de skal kun være understøttende. Det er afgørende, det er simpelthen indholdet, det er fagens kvalitet, det er lærernes dygtighed, det er, hvor gode kompetencer de har. Vi kan se på censorrapporteringerne, at det halter virkelig gevaldigt med lærerstuderendes faglige dygtighed, og det har været en kendt sag i mange år. Det er ikke tilfældigt, at Finland klarer sig så godt. Hvorfor? Fordi lærerne bare er dygtige, indholdsmæssigt, fagligt, pædagogisk. Det er der, vi skal sætte ind. Ja, Jacob Mark. Ja, hvis man så skal pege på nogle konkrete initiativer i forhold til at styrke indholdet. Jeg forestiller mig faktisk, at vi i efteråret skal diskutere temmelig meget folkeskole. Hvad bliver ligesom Dansk Folkepartis, det Dansk Folkeparti tager med ind for at styrke indholdet i folkeskolen? Her Jacob Mark kan glæde sig til efter sommerferien, når Dansk Folkeparti vil blive lidt mere konkrete. Nu har vi bare lige varmet op med denne tale og denne redegørelse. Tak for det. Og den næste korte bemærkning er fra fru Ellen Trane Nørby. Ja, tak. Altså, jeg oplever nu egentlig, at vi fra venstre siden er lige så optaget af fagligheden, som jeg kan høre, at Dansk Folkepartis ordfører er. Og det er jo et rigtig godt grundlag, både for den diskussion, vi havde, da vi sad i regering, og hvor jeg egentlig oplever, at vi styrkede også den dimension, men jo også for de diskussioner, der kommer. Jeg vil egentlig spørge til den del, som hr. Jacob Mark også tager op, i forhold til, at form jo også nogle gange er en forudsætning for, at du kan skabe indholdet. Det kan være hele diskussionen omkring, hvad er det for en ledelseskultur, hvad er det for en disciplin, der er på en skole, der også gør, at man reelt set har lov til at være lærer, altså oplever, at der er den respekt omkring lærerrollen, der skal være. Og det har for mig at se ikke noget at gøre med sort skole eller andet, som jeg nogle gange hører, det bliver påduttet. Det har jo grundlæggende noget at gøre med, om er der et undervisningsrum til stede, eller er der ikke. Det er jo en ledelsesopgave, blandt andet. Noget andet, det er jo også, hvordan man prioriterer ressourcerne. Og hvis jeg kigger på den oversigt, vi har fået ud omkring 16b, så kan man jo se, at 94% har sådan set, at dem, der har konverteret, har brugt det til at have to voksne undervisning. Og der vil jeg bare spørge, om Dansk Folkepartis ordfører ikke er enig i, at det er også en form, der kan være med til at understøtte et højere fagligt indhold. Jo, det kan det, hvis lærerne er dygtige. Om du så propper fem lærere ind i en klasselokale, og de ikke er fagligt dygtige og forstår at formidle deres viden, så nytter det jo ikke noget. Ligesom det heller ikke nytter noget, at eleverne går 12 timer i skole, hvis de ikke lærer noget. Så formen er selvfølgelig vigtig, men det afgørende er jo indholdet. Lærernes faglige kompetencer, pædagogisk, indholdsmæssigt, for at formidle kundskaber og færdigheder til eleverne. Og der har man i alt for høj grad fokuseret på form, og så har man i alt for høj grad fokuseret på menneskedannelse, i stedet for at give eleverne kundskaber. Og det er jo det, vi havde håbet på, at vi kunne lave om med denne folkeskolereform. Det er vi slet ikke lykkedes med. Så vores håb, det er jo, at vi fremover kommer til at fokusere på indhold. Fordi det er afgørende for indlæringen. Ja, det er vi sådan set enige i. Vi tror, at faglighed er helt kerneopgaven for skolen. Altså, hvorfor skal vi ellers drive skole? Så det er jo sådan set ikke til diskussion for os. Og jeg er helt enig med ordføreren i, at 12 kedelige timer med en dårlig lærer, altså det er næsten værre end en kortere tid med en dårlig formidler- og undervisningsperson. Og noget af det, der jo ligesom også ligger i den faglige dimension, det er jo også, hvor det er det for en didaktik, man har i forhold til undervisning. Hvor jeg jo egentlig synes, at det er interessant, at vi kan se, at der er flere og flere skoler, der arbejder med for eksempel turboforløb, der arbejder med anden form for didaktik i relation til også at gribe alle unges læringspotentiale og de altså
få dem til også at forstå det faglige indhold, der formidles til dem. Jo, men jeg er egentlig lidt ligeglad med, om læreren hopper på tungen, danser i lokalet eller kommer med slips, så længe at han formidler sin viden til eleverne, der så får de basale færdigheder og kundskaber med sig i resten af livet. Det er det afgørende for mig, hvordan de gør det. Det blander jeg mig ikke i, og der har folkeskolereformen altså i alt for høj grad koncentreret sig om form, og det er derfor, lærerne følte, det var sådan enormt indgreb i deres hverdag. Tak, så er det fru Maja Mercado. Og tak for en rigtig god tale, og også tak for at minde om, at både Dansk Folkeparti og også det Konservative Folkeparti står på fagligheden. Og jeg synes egentlig, at det var en rigtig god måde at se det på, det her med form og med indhold. Og nu bliver der åbnet op for bredere, også blandt partier, som ikke tidligere har syntes, at vi skulle drøfte justeringer i folkeskoleforligskrisen. Og det er jo dejligt, så vi har jo et vindue, hvor vi kan lave ændringer. Og så vil jeg bare høre ordføreren, om ikke det kan give god mening at kigge på nogle af de reformelementer, som i dag ikke fungerer så godt. Man kan jo bare tage de tvungne lektiecaféer, som der er jo sjældent noget, der bliver rigtig godt ved, at det bliver tvunget, hvor at man jo i højere grad kunne kigge på indholdet, altså at levere noget kvalificeret lektiehjælp til de elever, som har behov for lige præcis den hjælp, de måtte stå og mangle, frem for bare at lave sådan en tvungen lektiecafé, hvor alle elever bliver proppet ind, og hvor det mere er formen, nemlig at være i den lektiecafé, end egentlig den reelle hjælp, der er udgangspunktet. Hvorfor? Altså lektiehjælp og for den sags skyld også understøttende undervisning, er jo formelementer. Vi var imod det konservative Folkeparti var imod det under forhandlingerne, hvor vi jo helt klart sagde, vi ønsker fagtimer, og lad lærerne sig selv finde ud af, hvordan de skal håndtere det. Så jo, lad os kigge på det. Bare det ikke ender med igen at blive en formjustering. Det kan jeg godt frygte efter dagens debat, at vi kommer til at diskutere form, fordi det vil ikke ændre særlig meget på det. Det handler om indhold. Det handler om lærernes kvalitative kundskaber, og det handler om, hvad vi bibringer eleverne af viden. Alt andet er sekundært. Det er ikke uvigtigt, det er bare sekundært. Og der håber jeg selvfølgelig, at det Konservative Folkeparti og Dansk Folkeparti kan fortsætte det gode samarbejde. Ja, det kommer vi helt sikkert til, fordi nu kan man jo tage de tvungne lektiecaféer, men man kunne jo lige så godt have taget den understøttende undervisning. Den understøttende undervisning, som lærerne jo stadigvæk ikke har fået ind under huden, og faktisk ikke ved præcis, hvad de skal bruge den til. Og det, der jo lige præcis er så sigende, det er jo, at når den så fungerer bedst, hvilket den ikke rigtig gør, men når den fungerer bedst, så fungerer den jo naturligt nok i tilknytning til faglighed, altså til fagtimerne. Så vi er åbne over for at få kigget på de elementer, som ikke fungerer, få dem ind i en indholdsdiskussion, og så glæder vi os jo over, at der er flere partier, som også bakker op om, at vi nu skal have justeringer. Hvorfor? Altså, jeg er meget enig. Altså, stod det til os, så fjernede vi de understøttede undervisningstimer, og så brugte vi dem på fagtimer og opkvalificering. Tak for det. Der er ikke flere korte bemærkninger. Tak til hr. Alex Ahrendtsen fra Dansk Folkeparti. Og den næste ordfører er fra Socialistisk Folkeparti. Hr. Jacob Mark, værsgo. Tak for det. Jeg føler mig ret heldig at stå her, faktisk. Dels fordi folkeskolen er, og al den tid, jeg har lavet politik, har været mit hjertebarn. Og også dels fordi, at jeg kan huske, da jeg selv arbejdede på en skole og sad i Køge Byråd, og at man uden rigtigt at inddrage hverken kommunalbestyrelserne, eller lærerne, eller pædagogerne, eller særlig mange andre af de andre parter i skolen, valgte at køre skolen over. Jeg arbejdede på skolen, da lærere sad på Køge Torv og sagde stol på lærerne og advarede mod ikke at lytte. Og den tale, jeg kommer til at holde, skal ikke opfattes som ansvarsforflygtigelse, fordi, og det er derfor, jeg starter med at sige det,
SF har været med i de her beslutninger af mange årsager for at bryde den negative sociale arv, for at øge børnenes trivsel. Vejen til alle de her reformer har været brolagt med gode hensigter. Man har bare ikke lyttet til dem, man skulle lytte til. Og når jeg føler mig meget heldig, så er det fordi, at nu har jeg så også ansvaret sammen med SF's folketingsgruppe og jer, der sidder her i salen for at rette op på de fejl, der er blevet begået. Det har vi muligheden for. Christen Kold, han sagde engang, at når man laver uddannelsespolitik, så skal man træde varsomt, til her bliver mennesker til. Og jeg synes ikke, vi fra Christiansborg har trådt særlig varsomt. Jeg synes dog, det er lidt unuanceret at gøre det her til et spørgsmål om alene om folkeskolereformen. I min optik, så stikker det dybere. Faktisk så mener jeg, at der er gået nu 2 årtier med fejlslagne skolepolitiske beslutninger. Og de deler sig i 2 kategorier. Den ene er ideologi. En tanke og en ideologisk idé om at markedsliggøre dels vores skole og vores uddannelsessektor. Det startede med den første PISA-måling, hvor man så, at vi er ikke lige så gode, som vi tror, på de parametre, som nogle mennesker udvalgte som være nogle meget vigtige parametre for folkeskolen. Og så kan vi ikke klare os i konkurrence med omverdenen. Og så fik man skolepolitiske mindreværdskomplekser og gik i panik. Og så tænkte man, hvordan kan vi gøre noget herinde for Christiansborg, der meget synligt kontrollerer, at vi kan klare os bedre i PISA. Og så beslutter man allerede i 2005, hvor SF og de radikale forlod skoleforliget, at indføre de nationale test. Derefter beslutter man at ændre de videregående uddannelser herunder læreruddannelsen, så den bygget op på kompetencemålstyring. Altså hvor man fra Christiansborg sagde, at det er lige præcis de her mål, vi har brug for, at både lærerne og eleverne lærer, fordi det skal man bruge ude på arbejdsmarkedet. Så ændrede man karakterskalaen i samme ombæring, sådan som man ikke længere fik karakterer blandet for kreativitet, for alt det, man kunne. Man blev straffet på sin karakter for alt det, man ikke kunne. Igen en styrende tankegang om, at man skulle lære noget lige præcis bestemt, som man skulle bruge ude på markedet. Så ændrede man så folkeskolen igen. Man lavede folkeskolereformen med 3.000 faktisk flere bindende mål, som så blev koblet op på de her nationale test, så man kunne styre lige præcis, hvordan eller hvad det var, eleverne skulle lære sig, men også hvordan de skulle undervises, for man introducerede også målstyret undervisning. Man fjernede simpelthen årtiers tradition for metodefrihed i den danske folkeskole og sagde, nu skal I undervise præcis på den her måde. Og så introducerede man milliarddyre digitale læringsplatform, hvor lærernes pædagogiske faglighed var decimeret til, at de kunne sætte hak ved, at nu har de levet op til de mål, de skulle. Og da man så havde lavet reformen, der sagde man, succesen ved den her reform, måden vi kan måle den på, det er ved fremgang i nationale test. Det er ideologi. Og jeg er ikke sikker på, at alle, der har siddet med i den reform, har vidst, hvor stærk ideologi det i virkeligheden er. Men jeg ønsker ikke målstyret undervisning eller en målstyret skole. SF ønsker en formålstyret skole, en skole for hånden og ånden. En skole, hvor det er også det, der ikke kan måles på, der betyder noget. Hvor dannelse, kritisk tænkning, men også færdigheder og kundskaber betyder noget. Det var det ene tema, som har gjort, at man har lavet årtiers fejlbeslutninger. Den anden, det er økonomi. Lad os nu være ærlige, reformen var en kæmpe spareøvelse. Da jeg sad ude i Køge Byrådet, vi fik den her præsenteret, reformen, så fik vi præsenteret det, de kaldte Skoda-modellen og Ferrari-modellen af vores embedsværk. Og Skoda-modellen, det var en lille besparelse på vores skole, og Ferrari-modellen, det var en meget stor besparelse. Det kaldte de så Ferrari-modellen. SFO'erne måtte betale 1 milliard. Lærerne måtte betale med deres forberedelsestid. Skoledagen blev længere. Nu viser tal for undervisningsministeriet meget klart, at der har aldrig været, eller i hvert fald ikke i mange år, været så få ressourcer per undervisningstime per lærer. Samtidig så laver man så inklusionsreformen. Gode igen hensigter, at børn skal være en del af et forpligtende fællesskab, også fordi vi ved, at så er der større chance for, at de får en uddannelse senere. Men man lavede et stift procentmål. Og igen, da det kom ud i virkeligheden, f.eks. da jeg sad i byrådet, så hver gang man lukkede specialtilbud, så var det jo tanken, den gode hensigt, at pengene så skulle overflyttes til folkeskolen, så man kunne lave specialpædagogisk støtte. Men nej, nu skulle det bruges på at lukke huller i vejene, og det er det blevet mange steder i det her land, i stedet for at gå til børnene. Flere spareøvelser. Samtidig er skoler blevet lagt sammen, klasserne er blevet større, SFO'erne er fået stadig mindre, og der er kommet færre lærere i folkeskolen. Det er de andre fejlbeslutninger. Så der har været en giftig cocktail af ideologi og økonomi,
altså økonomiske besparelser, som har gjort det rigtig svært på skolerne. Og alligevel har vi så stor en tilslutning til vores folkeskole, fordi vores folkeskole er stærk, fordi det er vores vigtigste samfundsinstitution, fordi at det i min optik ser ud til, at det brede flertal af danskerne er enige med SF i, at det er her, det er den her smeltedeal, hvor børn kan mødes på forskellige vilkår, kan lære, kan få færdigheder, kan få kundskaber. Men det, vi har gjort, har været forkert. Elevernes trivsel er blevet dårligere. Andelen af elever med høj trivsel er faldet. Læse- og regneresultaterne er blevet dårligere end da, selvom man har lavet flere dansk- og matematiktimer. Og man bryder stadig ikke mere. Man bryder ikke den negative sociale arv i højere grad. Og det vilde er, at kigger man i de her bilag, hvor man kigger på implementeringsgraden, så kan man endda se, at de skoler, der har taget alt til sig, som har den højeste implementeringsgrad, som har lyttet, som har gjort alt det, som man ønskede herindefra, ja, der er ingen signifikant forskel, stort set, i forhold til de skoler, der ikke har gjort det. Der er ikke en markant fremgang i trivsel, eller læring, eller regning, eller læsning. Det viser sig selv, hvis vi giver dem ro, selv hvis de implementerer højt og flot alt det, man har ville, men så virker det ikke. Som hr. Jacob Sølhøj og fru Marianne Hjelved engang har nævnt et Peter Plys-citat, som jeg stadig er helt vild med. Vi er faret vildt, men vi skyder en vældig fart. Og nu er det på tide, vi sadler om. Jeg mener ikke, at skolen har brug for ro. Jeg mener, at der kommer ikke den ro, som lærerne og pædagogerne, eleverne og forældrene og lederne har brug for, før vi tager ansvar for vores fælles folkeskole og sikrer den de ressourcer og den frihed, som den har brug for. Og jeg er meget glad for, at vi igennem en hel åbningsdebat i går diskuterede folkeskoler og hvordan vi kunne styrke dem. Og jeg oplever også, og det er derfor, jeg er så glad for at stå her, at vi lige nu står på tærsklen til, at det årti, vi nu har trådt ind i, ikke skal være fuld af fejlslagne beslutninger. Vi kommer til at stå benhårdt på, at vi sætter folkeskolerne fri, lærer alt det bedste for de frie grundskoler, ser der, at det går ikke galt, når man stoler på faglighed. Det kan godt lade sig gøre. Når folk er uddannet til noget, når folk brænder for børnene, så kan vi godt stole på dem. Vi behøver ikke kontrollere alt, hvad de gør herindefra. Med ordentlig økonomi, der er vi allerede begyndt i finanslovene, hvor vi har sat 1 milliard af samlet set til skolerne. Med kortere skoledage, eller i hvert fald frihed til kortere skoledage. Sådan, så man kan bruge ressourcerne på den måde, der giver mening ude lokalt. Med et lavere klasseloft, ganske enkelt, fordi jeg mener, det burde være forbudt at samle 28 førsteklasser i det her land i et brandvarmt lokale med dårlig indeklima. Og ja, der er dårlig indeklima, det viser Realdanias rapporter fra skolerne. Det skal vi også have gjort noget ved. Med ordentlig støtte til udsatte børn. Lige nu ligner det, at de mellemformer, man laver rundt omkring på skolerne, hvor man har sat penge af til et ordentligt samarbejde mellem specialiserede tilbud og folkeskoler, det er dem, der klarer sig allerbedst, så lad os da understøtte dem. Og med mere plads til praktiske og kreative fag. I dag er 51% af fagene i folkeskolen humanistiske, 6% af praktiske. Mesterlærerordningen fungerer ikke. Erhvervsklasserne er en truet klasseart, hvis man kan kalde det det. Og skolen er ikke for hånden og ånden. Og det er derfor også, at der er mange af de børn, som ikke er særlig boglige, som har det svært. Men vi er heldige herinde, at skolen har fungeret på trods af politikerne, fordi skolen er stærk, folkeskolen har stadig stor tilslutning, vi har stadig mange fantastisk dygtige ansatte derude, og jeg er sikker på, at hvis vi går sammen med dem og ændrer på noget af det åbenlyse, giver dem mere frihed, giver dem flere ressourcer, giver dem mere tillid, så vil man meget hurtigt opleve, at det går fremad. Og det er den mulighed, vi har, og det er derfor, jeg er så glad for at stå her i dag. Tak. Bemærkninger. Først her Jens Rode fra Kristendemokraterne. Det var en fremragende tale, hr. Jacob Mark. Men når vi snakker frihed, så kunne jeg bare godt tænke mig at vide, hvad mener man egentlig med frihed? Er det statsdoseret frihed, eller er det reelt set selvstyrende skoler? Eller et eller andet midt imellem? Og hvis det er midt imellem, hvor er det så midt imellem for SF? Altså, jeg kunne godt tænke mig, at man havde, lad mig starte et andet sted. Jeg tror på pædagogisk frihed, men ikke på økonomisk frihed. Jeg vil have, at skolerne i Danmark har en minimumsressource, sådan, så det ikke kan blive et konstant spareobjekt, som det har været i mange år. Men at vi ikke blander os i, præcis hvor lang er skoledagen. Det kan være fuldstændig forskelligt fra skole til skole. At vi ikke blander os i,
præcis hvilke fag skal have minimumstimetal. Hvorfor er det lige historie, der er minimumstimetal, og ikke håndværk og design for eksempel? At vi ikke blander os i præcis, hvordan skal lærerne undervise? Og at vi giver den pædagogiske frihed, der gør, at man kan lave de meningsfulde tilbud lokalt. Det er den frihed, jeg ønsker at give. Jeg ønsker ikke at afkoble skolerne fra kommunerne, men jeg ønsker, at kommunerne ikke skal være sådan nogen, der styrer skolerne. Jeg ønsker, at kommunerne skal være nogen, der inspirerer og hjælper skolerne der, hvor der er brug for en fælles indsats. Igen fremragende. Spørgsmålet er så, hvordan gør vi det? Jamen, i virkeligheden så kan vi kopiere meget af den lovgivning, som vi har lavet her under coronanedlukningen. Frem til sommerferien, der har man jo faktisk givet skolerne frihed til at omlægge undervisningen og lave kortere dage, som de så kan bruge på tovoksenordninger eller turboforløb. Der er ikke længere noget minimumstimetal i de enkelte fag, fordi på en skole kan man være håbløst bagud i matematik, så rykker man måske lidt for dansk derover eller for nogle af de andre fag derover, og nogle andre steder kan det være en anden ting. Så vi kender det. Vi har lovgivningen på plads. Vi kunne kopiere det, vi har gjort under coronanedlukningen. Tak. Så er det fru Ellen Trane Nørby. Tak for det. Jeg vil egentlig spørge om noget andet, så nu begiver jeg mig ud i at spørge om to ting. Og så håber jeg på, at ordføreren, fordi ordføreren plejer godt at være skarp nok til, at det kan ordføreren også godt håndtere. Men først vil jeg bare sige det der med minimumstimetal, altså og frihed. Altså corona er en særlig situation. Men jeg har altså også talt med forældre, der er dybt bekymret for, at deres børn ikke har haft sprogundervisning eller haft naturvidenskabelige fag, fordi man ikke har måttet være i faglokalerne endnu over et år. Altså, det er bare for at sige, at ja, frihed, men der er også et ansvar, der er nødt til at følge med. Fordi det nytter jo ikke noget, at vi ligesom har elever, der overhovedet ikke møder fag i fagrækken, fordi det vurderer man ikke er relevant. Og derfor vil jeg bare spørge, om det virkelig skal forstås sådan, at SF ikke mener, at det er relevant overhovedet, egentlig at sætte timetal på fagrækken, for eksempel. Det andet, jeg gerne vil spørge om, det er, at når der skal være lokalt mere frihed og ejerskab, mener SF så også, at for eksempel hyre- og fyreforpligtelsen skal lægges ud på skolen, altså i skolebestyrelsen, eller skal den forblive i kommunen? Hr. Jacob Mark. Altså, jeg mener, der skal være vejledende timetal. Altså, fordi jeg synes også, det er en fælles folkeskole, og derfor synes jeg, at man skal have en idé om nogenlunde, hvor mange timers undervisning skal man have i henholdsvis matematik og dansk. Og jeg synes også, det er vigtigt at sige, at dansk og matematik er kernefag. Og derfor skal de også have et højere vejledende timetal end de andre. Men jeg er ikke enig i, at der skal være minimumstimetal, fordi at man ude lokalt skal have frihed til at rykke rundt, så man kan nå de faglige mål, og vigtigst af alt, formålet. Og så tror jeg jo på, ligesom Venstre også plejer at gøre, forældreansvaret her. Og jeg synes jo, hvis der er nogle forældre, der er utilfredse, så må de gå op i deres forældrebestyrelse og sige, hey skoleleder, det her det fungerer ikke. Det tror jeg på, at forældre kan, men jeg tror på, at al den styring har pacificeret mange forældre gennem år, fordi de har vendt sig til, at de kan ikke få indflydelse på deres egen skole. I forhold til det andet, der er jeg nok ikke lige så skarp, andet end at jeg kan godt se, at der sommetider har været problemer med fleksibelt at afskedige og finde de rigtige løsninger på personalesituationen lokalt. Jeg ved ikke helt præcis, hvad den rigtige løsning er, men det vil jeg egentlig gerne diskutere nærmere. Jamen, det vil jeg tage positivt ned, for jeg tror, vi har behov for at diskutere det nærmere. Fordi jeg sagde jo også indledningsvis, at vi synes, det er et problem, at skolen bliver ledet oppefra og ned. Og jeg tror bare, man må konstatere, at beslutninger flyder derhen, hvor beslutningerne kan tages. Altså, magt er også med til at skabe et magtrum til at træffe de rette beslutninger. Og derfor er vores vurdering, at hvis vi vil skabe det lokale ejerskab, der grundlæggende hedder, at man skal have fagligheden ud på den enkelte skole og beslutningskraften ud på den enkelte skole, så tror vi ikke, at det skal være sådan, at man skal spørge forvaltningen om lov til nærmest alt, hvad man foretager sig herunder også, hvis der er en, der ikke fungerer ind i det faglige undervisningskollegium, som skolen jo bygger på. Men det synes jeg er en spændende diskussion. Altså, som parti er det jo vigtigt for os, at man overholder ordentlige arbejdsrettigheder, og det ved jeg også, det er for Venstre. Men som sagt, jeg har selv oplevet, at det kan være svært at træffe de beslutninger lokalt, der giver mening, fordi det er for topstyret. Og det vil jeg gerne diskutere videre. Og jeg tror på, det var også det, jeg sagde før, at både forældre, men også ansatte, kan spille en meget mere aktiv rolle her, og at vi kan give dem meget mere indflydelse. Og det vil være svært i starten, fordi de har ikke vendt sig til det i mange år, men det kan de gøre hurtigt. Så er det fru Maja Mercado. Jo, tak. Tilbage til historikken, så gik konservative jo først endegyldigt med i skolereformen, efter at vi havde haft et valg. Og det var jo også, fordi der var virkelig elementer, som vi ikke kunne se os selv i. Og derfor, når der er, at ordføreren siger, at det var en giftig cocktail af ideologi
og økonomi, så må jeg bare lige minde om, at det jo blandt andet var SF, som drev den ideologi, som havde de ønsker om at få fokus på form og få alle de elementer ind. En række elementer, som jo i dag bliver vurderet i den redegørelse, som vi diskuterer her i dag, til ikke at fungere. Den understøttende undervisning, åben skole, bevægelse. En stor del af det var jo lige præcis SF's ideologi, så det bliver også meget let at stå de her år senere og så tage afstand. Og jeg tror ikke nødvendigvis, at alle synes, at man som parti kan slippe lige heldigt afsted med det, når det var, at man var så dedikeret dengang. For jeg kan godt huske det, jeg sad selv i de forhandlinger. Så jeg vil bare spørge, når nu vi så skal diskutere justeringer. Ordføreren har ikke nævnt noget om understøttende undervisning. Vil ordføreren give understøttende undervisning et par ord med på vejen? Ordføreren? Ja, altså jeg startede faktisk min tale med at sige, at jeg ved godt, hvad SF's ansvar er. Og så siger fru Maja Mercado, at det er let at stå her. Jeg vil bare sige, jeg mener ikke, det har været nemt. Altså, jeg tror, at alle kender følelsen af at skulle sige højt og tydeligt, her har man begået en fejl, og det er sværere end at parkere sig i lukket rum og ikke komme ud og anerkende det. Og det er det, jeg gør igen og igen, fordi jeg mener, det er det, der skal til for alle, der var med til at lave noget, der ikke fungerede. Nogle af vores hensigter har jo så til gengæld fungeret. Altså, lektiecaféerne fungerer ikke, det kan vi se i forskningen. Men ideen om, at man skal læse lektier for at bryde med den negative sociale arv som en del af fagtimerne, det fungerer jo. Det kan vi se. Når man lægger det ind som en del af faglig fordybelse, så fungerer det faktisk. Og det ønsker jeg meget mere af. Jeg ønsker ikke, at eleverne eller børnene skal sidde sammen med deres forældre og være afhængige af dem for at kunne forstå, hvad der sker i undervisningen næste dag. Så vi kommer til at sige fint, ingen obligatoriske lektiecaféer, men lektierne skal være en del af folkeskolen i forbindelse med den faglige fordybelse. Og så svarer jeg på den understøttende undervisning lige om lidt. Fru Majbeth. Men det var jo fint at få et svar på de tvungne lektiecaféer, som man ikke har bedt om, men det er dejligt, fordi det kunne jeg sagtens have fundet på også at spørge om. Og egentlig også befriende så klart at sige, at man tog fejl ideologisk. Det ville da være skønt, hvis Socialdemokraterne kunne komme samme sted hen. Men det er simpelthen bare ikke muligt for en socialdemokrat at tage i sin mund, at det var en stor fejl med den ideologi, man lagde ned i den folkeskolereform. Og så vil jeg give ordføreren mulighed for at give understøttende undervisning et par ord mere med på vejen. Tak. Jeg tror simpelthen ikke, man forstod omfanget af den ideologi, der havde udviklet sig ikke kun med reformen, men igennem mange år på uddannelsesområdet, altså med en markedsliggørelse. I forhold til understøttende undervisning, så kan jeg jo sige meget klart, at det var blandt andet mig, jeg ved også godt, at ordføreren selv var aktiv i det, der under de her coronaforhandlinger om hjælpepakken pressede så hårdt på for, at man skulle kunne veksle understøttende undervisning. Vi ønsker, at de ressourcer, som i dag ligger i den understøttende undervisning, skal laves til en timepulje, som man har frihed for over ude lokalt til f.eks. at lave tovoksenordninger eller andre tiltag, som giver mening lokalt. Tak, så er det her Jakob Sølhøj. Jeg deler ordførerens opfattelse af, at vi skal gøre skolen mere fri. Jeg kunne godt tænke mig, hvis ordføreren ville fortælle lidt om SF's overvejelser i forhold til de nationale test, hvor jeg jo undrer mig lidt over, som det landede her forrige sommer. Er ordføreren ikke enig i, at vi skal prøve at få ændret hele tilgangen til de nationale test, sådan så at alt, hvad der handler om den pædagogiske overvejelse, i virkeligheden bliver op til lærernes faglige vurdering, hvordan der skal arbejdes med testene. Hr. Jacob Mark. Altså jeg og SF er ikke tilhængere af de nationale test, og det værste ved dem er sådan set, at man bygger de nationale test op på de her bindende læringsmål. Altså det er det her, hele den her ideologi omkring markedsliggørelse. Og så retter man undervisningen efter de nationale test, fordi alt begynder at handle om skolerne leverer de nationale test, så laver man også frivillige test, dem er der lavet 350.000 af det sidste skoleår. Så jeg vil meget gerne af med hele den kultur, der er omkring de nationale test. Men vi er jo et forligskreds med mange forskellige partier, og jeg tror, at man skal sigte mod et kompromis, som lærerne faktisk bakker op om. Og jeg noterer mig, som man siger politisk, at lærerne selv og Kommunernes Landsforening har været ude med et fælles udspil til et kompromis, nemlig at man ændrer grundlæggende i det nationale test, men stadig har et evalueringssystem i Danmark, hvor man har det i starten af skoleåret, det skal være meningsfuldt for lærerne, og det skal ikke være det her målstyringsregime. Og jeg kunne egentlig håbe på, at man kunne læne sig op af det kompromis. Hr. Jakob Sølhøj. Der er en lærer, som Danmarks Lærerforening har døbt den rigtige Mette Frederiksen. En lærer ude i Værløse, som har beskrevet på glimrende vis, hvordan man arbejder med nationale test på den måde, der er en forpligtelse på skolen til, at man arbejder med det.
men til gengæld overlader man det i meget høj grad til den enkelte lærer at vurdere, hvordan skal det håndteres. Det er jo klart, at de er bundet af de obligatoriske test, men det, der ligger derudover, der har man faktisk på den ene side skabt en forpligtelse som skole til at anvende test, men man har overladt det til lærernes faglige vurdering. Var det ikke en model, vi måske også Enhedslisten og SF i fællesskab kunne arbejde for, blev den nye model for test i skolen? Hvorfor? Jamen, det arbejder vi gerne videre med. Altså, det afgørende for os er, at man ikke bruger alt for mange unødige ressourcer på det her testregime, som lærerne ikke fungerer, synes fungerer. At man får lavet noget, som lærerne faktisk kan bruge, som ikke er styrende for hele måden, man underviser på, som det er i dag. Og der synes jeg i hvert fald bare, det er et spændende input, som Danmarks Lærerforening og KL er kommet med, at man ændrer det adaptive system til et lineært system, sådan så det minder om klassiske evalueringsformer, at man lægger det i starten af skoleåret, og at man skaber gennemsigtighed, så lærerne selv kan være med til at udvikle det materiale, der ligger i testene. Tak for det. Der er ikke flere korte bemærkninger. Tak til SF's ordfører. Jeg tror lige, står derovre. Tak for det. Og den næste ordfører er fra Det Radikale Venstre, fru Marianne Jelved. Værsgo. Ja, tak. Den redegørelse, vi behandler i dag, den er jo... Skal jeg prøve at dæmpe min sprog lidt? Er ikke særlig god. Forstået på den måde, at de mål, vi har sat os, de er overhovedet ikke, har vi ikke levet op til. Og bare for Nordens skyld, fordi der regner med, at der er mange, der sidder og ser fjernsyn og modtager budskaberne her fra os, så nævner jeg lige de udfordringer, som vi skulle løfte. Mindst 80% af eleverne skal være god til at læse og regne i den nationale test. Andelen af de allerdygtigste elever i dansk matematik skal stige år for år. Andelen af elever med dårlige resultater i de nationale test for læsning og matematik, uanset social baggrund, skal reduceres år for år. Elevernes trivsel skal øges. Og man må bare sige, at den sørgelige nyhed er, at ingen af disse mål er nået. Så vi har altså meget at indhente i fællesskab. Det, der har præget undervisningen i folkeskolen, det er det, der er blevet kaldt den læringsmålstyrede undervisning. Og det vil sige, at alle de mere end 3.000 opgaver, der er lavet, de er digitale, og dem kan eleverne sidde med hver for sig, og læreren kan være konsulent i den periode, hvor de sidder med disse opgaver. Og det er faktisk sammenkoblet med lærernes, eller den nedbrudte overenskomstforhandling i 2013, som gjorde, at lærerstanden var den eneste offentlige institution, hvis man må kalde det, eller organisation, som ikke havde en skriftlig overenskomstaftale. Altså, kan Folketinget opføre sig mere klogt end anden gang? Det håber jeg sandelig, at de kan. Fordi vi må have lært noget af det her, for det nytter jo ikke noget at træde på folk, som bagefter skal have vores tillid til at løfte den kæmpe opgave, der er vores vigtigste institution, som skolen er. Og som er med til at skabe vores fremtid. Og derfor har jeg faktisk gjort mig den overvejelse, at da jeg nu taletiden er relativt lang med en redegørelse, så vil jeg faktisk læse folkeskolens formål op. Og det vil jeg ud fra følgende betragtning. Jeg mener helt konkret, at vi skal træffe den beslutning, at vi fremefter siger til lærerne og skolerne, forældrene, skolebestyrelserne osv., alle dem, der har med skolen at gøre, at nu handler det om at leve op til folkeskolens formål. Det er det der formål, der er styrende for den undervisning, vi skal lave. Og derfor fortjener det at blive læst op, for selvom jeg er ting i det, jeg kunne ønske mig anderledes, så vil jeg meget gerne forsvare det her formål og argumentere for det. Der står, at folkeskolen skal i samarbejde med forældrene give eleverne kundskaber og færdigheder, der forbereder dem til videre uddannelse og giver dem lyst til at lære mere, gør dem fortrolige med dansk kultur og historie, giver dem forståelse for andre lande og kulturer, bidrager til deres forståelse for menneskets samspil med naturen og fremmer den enkelte elevs alsidige udvikling. Folkeskolen skal udvikle arbejdsmetoder, skabe rammer for oplevelse, fordybelse og virkelyst, så eleverne udvikler erkendelse og fantasi, får tillid til egne muligheder og baggrund for at tage stilling og handle. Folkeskolen skal forberede eleverne til deltagelse, medansvar, rettigheder og pligter i et samfund med frihed og folkestyre. Skolens virke skal derfor være præget af åndsfrihed, ligeværd og demokrati.
Jeg vil opfordre alle lærere i Danmark, at de simpelthen sætter sig for det mål for øje, at de styrer efter det formål. Det er det formål, der skal gennemføres, og som skal præge undervisningen og skal præge eleverne. Og det er også det samfund, som vi får på et tidspunkt, hvor der er tilstrækkeligt mange, der er ledet op til folkeskolens formål. Fagene er nu enormt centrale for skolen og skolens arbejde. Og lærerne skal være inde i det fag, som de underviser i, eller de fag, som de underviser i. Og jeg tror, det er 20% af de lærere, der er i dag i folkeskolen, som ikke har en læreruddannelse, og derfor heller ikke er skolet i bestemte fag, som de kan, fordi de holder af de fag, og fordi de er spændende fag for de lærere, der har valgt dem, osv. Vi kender alle sammen erfaringer fra vores egen tid i skolen, eller vores egen børns tid, eller andre børns tid i skolen, hvordan en lærer i et fag kan ændre hele barnets opfattelse af det fag, og dermed blive fantastisk engageret i biologi, eller tysk, eller hvad det nu kan være, fordi der er en lærer, der bare brænder for det fag, og kan det. Og vi har faktisk en lang række særlige fag, og det, når jeg nævner dem her, så er det fordi, at jeg gerne vil bakke op om de er som de kolleger her i salen, som taler om større frihed til skolerne. Jeg mener, det er helt afgørende, at vi får frihed til skolerne, men selvfølgelig inden for nogle rammer, som gør, at vi har lidt styr på, hvad det er for mange timer, der skal være. Hvordan, det må vi diskutere. Jeg har ikke nogen fastlåste ting her, men alene det, hvis man kunne have en lærer-elev-ratio, så er det jo en form for styringsinstrument eller tildelingsinstrument af timer til skolerne. Og så må skolerne gerne bruge den frihed, som jeg mener, de skal have til, hvordan de disponerer de midler. Men de skal selvfølgelig leve op til de fagmål, der er, og folkeskolens formål. Så hver fag er i virkeligheden en del af den verden, der lukkes op for den enkelte elev igennem skoleforløbet, for de får ikke alle fagene på den første skoledag, men de får den gradvist igennem skoleforløbet. Og de dannes af de fag, når lærerne er af den kvalitet, som jeg taler for her. Og de bliver borgere, som har en dannelse med sig fra det fag. De ved, hvad det er for et samfund, de er i, de bor i, og de ved, hvad det er for en verden, de bor i, for det er det, de har lært igennem fagens arbejde med fagene i skolen. Så fokus på det. Og når vi skal videre, så handler det altså også om, at vi sammen kan finde ud af, og det vil jeg gerne appellere til, og selv gør mig umage med at bidrage til, hvordan vi får defineret, hvad frihed er i skolen. For jeg mener, det er helt afgørende, at vi lukker op nu og siger, der er en lang række handlemuligheder på den enkelte skole. Det er den enkelte skole, der afgør med sig selv, hvordan man vil bruge den frihed inden for de rammer, som man har. Og den lovgivning, der er. Så frihed til hver eneste skole i hver eneste time. Og læreren har ansvar under ledelses opmærksomhed selvfølgelig. Og lad os så se den skole, der gennem arbejde med skolens formål og skolens fag kan udvikle sig i Danmark. Det vil jeg give rigtig mange chancer, hvis vi kan skabe den entusiasme og det fælles opfattelse af, at vi bruger friheden inden for de rammer, som Folketinget, skråstreg kommunerne, lægger. Så jeg er faktisk ret optimistisk. Den redegørelse, den kom nu, og det kan man sige, den skulle være kommet for et par år siden, så vi har haft lidt forspring. Men det går ikke så meget. Nu er den kommet, og nu har vi alle sammen fået bindet for øjnene, eller hvad man nu kalder det, fra øjnene, og kan begynde på en frisk og bruge de erfaringer, vi har gjort. Og så kan coronatiden måske endda også siges og inspireret til noget af den frihed, som vi gerne vil have. Fordi pludselig blev det, at den åbne skole, jo faktisk meget interessant, for man kunne komme ud af skolen og komme ud i naturen osv. med sine elever, når man havde dem på skolen, hvis man havde dem, eller når man havde dem. Så det har vi også høstet nogle positive erfaringer fra. Så jeg er frisk til at gå videre, og håber, at vi får lige så godt samarbejde for folkeskolekredsen, som vi har haft tid til. Tak for det. Der er en kort bemærkning her, Jens Rode. Ja, tak. En af de store fornøjelser ved at være i Radikale Venstre, det var på gruppemøder, når fru Marianne Hjelved gav lige et historisk perspektiv. Og jeg havde faktisk håbet, at vi fik lidt et historisk perspektiv, fordi vi har verdens bedste folkeskole. Det havde vi også for 10 år siden. Det havde vi også for 15 år siden. Altså, den danske folkeskole må jo kunne et eller andet, siden vi har så fantastisk et samfund, som vi reelt set har. Altså, det kan jo ikke være
lige dårligt alt sammen i hvert fald. Og der kunne jeg godt tænke mig at høre fru Marianne Jelveds vurdering af, hvad er det, der gør, at vi hele tiden skal italesætte vores folkeskole som noget, der ikke fungerer og ikke leverer. Og derfor, hver gang der kommer en ny regering, så skal vi skabe verdens bedste folkeskole. Med det resultat, at vi kommer til at lave mere og mere regelstyring. Hvad er fru Marianne Jelveds oplevelse af det over sådan... Ja, nu har fru Marianne Jelved jo ikke så lang tid til at svare på det, men det synes jeg bare, hvis vi sætter os sammen, kunne være lidt interessant at få et mere historisk perspektiv på. Fru Marianne Jelved? Jamen, desværre er folkeskolen, som, hvor vi betragter det som de 2.000, nu siger jeg, der er 2.000 skoler, det er der ikke, der er 1.200 eller noget i den retning, men det antal skoler, der nu er, de har jo hver deres særkendte skoler. Og det er ikke alle skoler, som er i stand til at lære alle børn at læse og skrive og regne i den tid, de går i folkeskolen. Og det er faktisk ikke en god skole, der ikke kan lære det. Så der er så nogle handicaps ved den måde, vi har drevet skole på indtil nu, eller den måde, vi har uddannet lærerne på, eller ja, lad os undersøge, hvad skal der til for, at alle børn lærer at læse og skrive og regne i Danmark? Bare gennem de næste 10 år. For det kan de ikke i dag. Måske 80% af dem kan, men der er i hvert fald 20%, som ikke kan. Og det er jo ikke en god skole, set med mine øjne. Der skal vi jo give dem nogle værktøjer, så de kan komme videre med det. Hr. Jens Rode? Jo, men det er der jo ikke nogen, der er uenig i. Problemet er jo, at vi har diskuteret det her, at det har vi diskuteret i mange år. Og så laver man folkeskolereform på folkeskolereform på folkeskolereform. Velvidende, at vi jo ikke kan måle en folkeskolereforms virkning, før den i hvert fald har varet i 10 år. Giver det resonemang ikke mening, at vi måske har lidt for travlt med at pålægge skolerne en masse politisk styrede instrumenter? Hvorfor? Nej, fordi den måde, vi har stillet målene op, der skulle vi jo kunne se igennem blandt andet de nationale test, at det gik fremad. Det er jo sådan set nogle målbare mål, vi har sat op, som jeg nævnte tidligere. Men de er bare ikke blevet fyldt, eller de er ikke blevet opfyldt. Og så kan vi jo spørge, er det fordi 20% af lærerne ikke er uddannet som lærer? Det kan godt være, det er det. Men så må vi jo sætte ind og sørge for, at der bliver uddannet lærer nok. Og jeg tror selv, at det er vigtigt, at man har en særlig faglig kompetence, når man er folkeskolelærer. Og man kan ikke undervise i alle fag på lige gode måder. Man underviser de fag, som man er hjemme i. Der kan man åbenbare en verden for børnene. Og det er jo den faglighed, jeg taler om, som børnene skal have med sig. Og dermed den dannelse, de får med igennem folkeskolen. Men det kræver en uddannet lærer. Så er det fru Ellen Trane Nørby. Ja, tak. Altså, det var sådan set lidt... Sådan i tråd med det, hr. Jens Rode også spurgte om. Altså, fordi der er jo ingen tvivl om, at der er en tendens til, at hver gang der er et problem, så forsøger man at løse det med flere regler. Og derfor vil jeg blot spørge, fordi jeg tror jo, at det vi skal i de forhandlinger, vi kommer ind i nu, det er, at folkeskoleforligskredsen reelt giver hinanden håndslag på, at det ikke er regler herindefra, der skal løse de udfordringer, der er. Og så følte jeg mig også bare kaldet til at sige, og det oplever jeg egentlig også fru Marianne Jelved, både ved og også ser sådan på det. Der er jo heldigvis rigtig, rigtig mange velfungerende folkeskoler landet over, blandt vores lidt over 1100, eller hvad det nu er, vi efterhånden har af folkeskoler. Rigtig mange velfungerende folkeskoler. Der er også mindre velfungerende folkeskoler, men hvor der er nogle knaldhamrende dygtige lærere, som knokler hver dag for at løfte vores elever fagligt. Og derfor tror jeg også bare, at det vi i forligskredsen kan gøre af forskel, det er at anerkende, at nogle af de problemer, der er, de løses bedst lokalt ved, at vi giver dem rammerne til det. Og det vil jeg egentlig høre, om fru Marianne Jelved vil være med til, at vi egentlig på sin vis giver hinanden håndslag på, at det er friheden mere end det er nye regler, der skal til. Jeg sluttede faktisk mit indlæg med at tale om friheden til den enkelte skole. Og jeg sagde endda, for at gardere mig imod, at jeg ikke havde tænkt mig grundigt nok om, at vi sammen skulle definere, hvad friheden var. For det er jo nødvendigt, at den forligskreds omkring så vigtig en institution som folkeskolen er enige om den type grundlæggende begreber. Og vi har haft en tendens til at styre meget mere, end godt er. Og det er jo det, vi gør op med, også i den her debat omkring det tema, vi har for i dag.
Og jeg er fuldstændig enig i, at der er rigtig mange gode skoler rundt omkring. Så Lotte Rud og jeg har besøgt nogle skoler, blandt andet en inde på Frederiksberg, og jeg ved ikke helt, om jeg må nævne dem. Men det er en almindelig folkeskole, og de har disponeret, deres lærerne har disponeret deres undervisning 8 uger ad gangen på tværs af klasser, så der er både små og store elever sammen. Indtil de når 6. klasse, så er de på fag eller på klassetrin. 8 ugers undervisning, som er tilrettelagt som projektundervisning. Ja, tak. Og børnene vil ikke hjem fra skole. Tak, så er det fru Ellen Trane Nørby. Jamen, jeg hørte godt det, der blev sagt om frihed, men jeg tror også netop, det er vigtigt, at vi, altså, jeg tror, vi har forskellige opfattelser af, hvad frihed er. Men jeg tror, det er vigtigt, at vi giver hinanden håndslag på, at de forskelle skal komme skolerne til gavn. I den forstand, at det jo egentlig handler om også at anerkende, at alle problemer kan ikke løses med nye regler eller ny lovgivning for Christiansborg. Og så kan vi så have forskellige synspunkter på, hvad man skal bruge friheden til, men at friheden er nødt til at blive decentraliseret grundlæggende for at skabe et lokalt ejerskab og en stærk folkeskole. Ja, det er jeg fuldstændig enig i, men jeg vil så sige, at der skal også være nogle rammer, for jeg mener, at fagene er vigtige, og dem kan man ikke få frihed til at vælge fra, eksempelvis. Og vi kan diskutere, om det er de fag, vi skal have, men fagene er jo skolens indhold. Og det jeg meget gerne vil slå et slag for, at gøre det vigtigt, at lærerne også kan de fag, som de underviser i. Det er jo det, der er afgørende for, at det bliver en god undervisning. Tak. Der er ikke flere kort bemærkninger. Tak til fru Marianne Hjelved fra Det Radikale Venstre. Og de er røget helt derom bagved. Det kan bare, de skal rykke dem over tættere på talerstolen. Tak for det. Og den næste er fra Enhedslisten, og det er hr. Jakob Sølhøj. To år og træls. Det var karakteristikken i fagbladet Folkeskolen, da man sammenfattede en stor undersøgelse blandt lærerne, da folkeskolereformen var til fødselsdagseftersyn for 5 år siden. Der var, når man kiggede bladet igennem, ikke mange, der havde noget godt at sige om reformen, og sådan kan man sige, at sådan er det vedblevet med at være i årene efter, hvor det i undersøgelse efter undersøgelse er blevet konstateret, at reformen ikke har bidraget til positive forandringer. Nu står vi så med en redegørelse fra ministeren, der viser, at reformens målsætninger ikke er blevet indfriet. De faglige resultater er udeblevet, trivselen er ikke blevet forbedret, og betydningen af elevernes baggrund, som jeg er sikker på, at vi er mange, der lægger meget stor vægt på, er ikke blevet mindsket. Selvom der på ministeriets hjemmeside til overskriften om den manglende indfrielse af målsætningerne er blevet tilføjet sådan et forhåbningsfuldt endnu, og selvom der i den skriftlige redegørelse henvises til, at det kan tage op til 15 år, før man kan se effekterne af store reformer, så er det mit indtryk, også når jeg hører den forløbige debat i dag, at de færreste tror på, at vi blot tålmodigt skal vente på, at reformen kommer til at virke en gang i slutningen af dette årti. Den seneste statusopgørelse over folkeskolen, som jeg lige nåede at skimme, vi fik den sammen med redegørelsen her for et par dage siden. Den viser jo også, at der heller ikke er noget i de nye tal med alle de forbehold, der er, for de er undersøgelsen er lavet under coronakrisen, at de skulle pege på, at det gik en anden vej. Vi har i Enhedslisten ikke gjort os særlige anstrengelser for at skjule vores modstand mod reformen, hverken i 2013, hvor vi som bekendt sammen med Liberale Alliance stemte imod loven, eller i årene efter. Og jeg vil sige, med den redegørelse, der nu ligger, så er det ikke sådan, at det er et synspunkt, vi fortryder. Når det er sagt, så vil jeg sige generelt, så er jeg skeptisk over for sådan en, nu må vi se at komme videre retorik. Det er næsten lige så slemt som, hvad sagde vi, retorikken.
fordi den alt for ofte dækker over, at der er en manglende vilje til refleksion. Ikke desto mindre har jeg det sådan i dag, og vil godt signalere det meget tydeligt, at jeg er ikke sikker på, at det bringer os videre og gentage de taler, vi har holdt gennem de sidste 7 år. Hvis jeg skulle have en enkelt stikpille, kan man sige, at Enhedslistens er også blevet holdt nu af de 5 foregående taler, så man kan sige, at det har overflødigt gjort det. Men jeg tror egentlig, det er klogt, at vi koncentrerer vores kræfter om at se på, hvor der er brug for at skabe forandringer, og fortalt om, hvordan vi kommer derhen. Og jeg har bemærket, at det også er tilgangen i det nye samarbejde Sammen om skolen, som jo præsenterede fælles synspunkter fra hele skoleverdenen sammen med ministeren for nogle dage siden. Jeg synes, det er godt, at der med det samarbejde sendes et klart signal fra børne- og undervisningsministeren om, at ændringer i folkeskolen skal skabes i en tæt dialog med lærerne og de øvrige parter, der er mere eller mindre tæt på folkeskolens hverdag. Det kan også være, at det nye samarbejdsforum har ret i, at tiden ikke er til en ny, stor, samlet folkeskolereform. Men som vi ser det i Enhedslisten, så må det ikke være ensbetydende med, at der ikke gennemføres store forandringer, for det har folkeskolen i allerhøjeste grad brug for, og det forstår jeg også på ministerens redegørelse, at ministeren er enig i. Ministeren har også selv peget på, at folkeskolen har problemer i elefantstørrelse. Det er jeg enig i, og derfor er jeg også, som jeg antydede i mit spørgsmål til hr. Jens Joel, lidt skeptisk over for tanken om, at problemerne kan løses et for et i en jævnt fremadskridende proces. Der er jo en sammenhæng i skolens indhold og organisering, der betyder, at forandringer et sted vil forplante sig og påvirke andre elementer i skolen. Og jeg tænker, det måske var en lignende overvejelse, statsministeren forleden gjorde sig i et interview om forandringer på uddannelsesområdet i bredere almindelighed, at vi må se behovet for forandringer i en sammenhæng, men derfor behøver det naturligvis ikke betyde, at man skal gennemføre alle forandringer på én gang. I Enhedslisten der har vi mange bud på, hvilke forandringer der skal til, og vi deltager også meget gerne i den politiske debat og i de politiske beslutninger om folkeskolen. Jeg tænker, at når ministeren nu sammen om folkeskolen forsøger at slå bro med de skarpe modsætninger, der har været i folkeskolereformen, så var det måske ikke den dårligste idé at åbne den politiske debat om folkeskolens udvikling på en måde, så den ikke førtes bag lukkede døre i den nuværende folkeskoleforligskreds, men blev bredt ud til en fælles drøftelse blandt Folketingets partier, så vi i fællesskab kunne diskutere, hvad skal vi med skolen. Vi ser i Enhedslisten gerne, at der bliver indført langt større frihedsgrader til skolerne, selv sådan som vi i fællesskab har aftalt det under coronakrisen, og så sent som forleden dag også i forhold til hele næste skoleår. Vi synes, at skolernes frihed til at fravælge de lange skoledage bør gøres permanent, og vi synes, at friheden skal udstrækkes til langt flere områder. Det kunne blandt andet være ved at tænke anvendelsen af test i skolen på en helt ny måde, hvor kravet om obligatoriske test på hver eneste af landets folkeskoler afskaffes, så skolerne får frihed til selv at tilrettelægge indhold og form, så der tages afsæt i den enkelte skoles virkelighed og i lærernes faglige vurderinger. Vi ser også meget gerne, at hele den praktiske og kreative dimension kommer til at fylde mere i skolen. Også det har jeg bemærket, at undervisningsministeren har signaleret, og også meget tydeligt har jeg forstået, at det også er det, som statsministeren ser som en bredere dimension, vision i forhold til vores uddannelsessystems udvikling. Vi ser i Enhedslisten folkeskolen som et helt afgørende fundament for hele vores uddannelsessystem, og derfor så vil vi arbejde for, at der investeres i et stort løft af folkeskolen, der blandt andet kan indeholde en sænkning af klasseloftet, ansættelse af flere lærere, større anvendelse af tolærerordninger, sådan så der bliver væsentligt mere læretid til den enkelte elev.
Jeg tror, at den debat, der var om lærernes lange skoledag, hvordan kunne det nu være, at man synes, der skulle være mere læretid, hvis man ikke var begejstret for, at skoledagen skulle være lange? Måske har der udviklet sig i vores dialog en fælles forståelse af det med at skabe mere læretid til den enkelte elev. Det kan måske gøres på anden måde end at bænke eleverne længst muligt i skolen, og til gengæld finde andre former, for eksempel i form af en stærk og kontinuerlig anvendelse af tolærerordninger. Regeringen har jo sammen med Radikale Venstre, SF, Alternativet og Enhedslisten allerede afsat 800 millioner, godt og vel, 807, så vidt jeg husker. Jeg tror, vi sådan ved at forlænge det med brædder fik det op på en million, men i hvert fald afsat rigtig mange penge ekstra til folkeskolen. Jeg tror, der skal mere til, hvis vi skal have vendt udviklingen, og vendt udviklingen på en sådan måde, at vi får flere forældre til at se folkeskolen som et attraktivt og naturligt førstevalg. Som jeg håber, mange har bemærket, så har vi i Enhedslisten ikke rivende ude efter de frie skoler. Vi har ikke en tro på, at slår man løs på dem, så skal den begejstrede tilslutning til folkeskolen nok indfinde sig. Til gengæld tror vi, at der er brug for at styrke folkeskolen, og vi tror faktisk, at der er brug for at styrke den på en måde, så langt flere vælger den. Det sker kun, hvis vi i fællesskab får lagt nogle linjer, nogle bæredygtige linjer for en udvikling af folkeskolen, og hvis vi i fællesskab investerer i den. Så jeg vil ikke sige, at nu har vi lagt fortiden bag os, for jeg er som sagt ikke så meget for den der, nu må vi se at komme videre retorik. Ikke desto mindre, så tror jeg, vi er nødt til at komme videre i fællesskab, sådan så vi med hinanden bredt diskuterer i Folketinget, hvordan skaber vi en bedre folkeskole, og Enhedslisten deltager meget gerne i den debat. Tak for det, og der er en kort bemærkning her, Jacob Mark. Tak. Det er måske lidt sådan folketingsinternt spørgsmål, men nu gør jeg det alligevel. Fordi jeg synes også, det er godt at diskutere skolepolitik bredt, både med parterne, som både nuværende minister og tidligere minister også har inviteret til, men også blandt Folketingets partier. Men jeg kan egentlig også godt lide forligskonstruktionen. Jeg tror på de politiske forlig, fordi de fordrer samarbejde, fordi de er en eller anden garant for, at der ikke er total udskiftning ved hvert valg, hvad uddannelsesinstitutionerne og skolerne ikke nødvendigvis har brug for. Så hvis nu man får lavet nogle gode aftaler, altså det lyder jo til, at det går en vej, som Enhedslisten også kan se sig i. Ved Enhedslisten så banke på skoleforligskredsens dør og spørge om lov til at være en del af det. Hatten i hånden går jeg sjældent med. Det kan blive for ydmygt, ikke sandt? Men jeg vil sige, Enhedslistens position var jo den, som jeg hører mange har i dag, da man lavede folkeskolereformen. Vi synes, det var helt hul i hovedet, at man lavede den i skarp konflikt med lærerne. Altså, hvordan kunne man dog tro, man kunne lave en reform, som gik på tværs af dem, der drev skolens hverdag? Og vi synes også i forhold til undervisning, til det at tilrettelægge undervisning, til det at skabe en god hverdag for eleverne, at så var det uklogt at lave en lang skoledag. Og hele den konflikt var jo meget afgørende. Jeg sad heller ikke selv i Folketinget, men fulgte ret tæt. Jeg sad i Enhedslistens ledelse, også da man drøftede folkeskolereformen. Men ja, Enhedslisten deltager gerne i et bredt politisk samarbejde om folkeskolen. Det er altså indholdet, der er afgørende for os. Og det, jeg prøver at signalere, det er blot, det er ærgerligt, hvis forligskredsen lukker om sig selv, fordi at lade det blive, som det altid har været, sådan så dem, der altid har diskuteret folkeskole sammen, det er nok bedst, vi holder det i den kreds. Der synes jeg, at den samarbejdskonstruktion, man har lavet med skolens parter, kunne være en glædelig samarbejdskonstruktion, man også lavede i Folketinget. Tak for det, og så er det her Jacob Bach. Jeg tror faktisk, at folkeskoleforligskredsen har eksisteret siden 70'erne som et af de største store forlig. Og tidligere, før reformen, var det jo ikke, det kan andre måske rette mig på, et stort problem, men faktisk en sikkerhed for, at der ikke gik alt for meget ideologi i skolen, og der ikke kom alt for store udskiftninger. Og nu siger ordføreren jo, at ordføreren gerne vil indgå i et samarbejde om folkeskolen. Det tror jeg, alle vil. Men er ordføreren indstillet på, at hvis der kun kommer forbedringer, som Enhedslisten normalt plejer at stemme for, at simpelthen sige, jamen så er Enhedslisten indstillet på at gå ind og være en del af folkeskoleforligskredsen, hvis der er opbakning til det, og også bredt for partierne? Ordføreren?
Vi indgår jo alle mulige forligskredse. Jeg vil sige, jeg har noteret mig mange ting, som Marianne Jelved siger omkring skolen. De er ofte kloge. Jeg husker ved en enkelt lejlighed ude, hvor Danmarks Lærerforening har sin ejendom, at Marianne Jelved, fru Marianne Jelved sagde, det dummeste, det Radikale Venstre nok nogensinde havde gjort, det var at holde sig uden for folkeskoleforligskredsen i 2010. Så tænker man jo lige, jeg synes ikke, det dummeste Enhedslisten har gjort, var at holde os uden for den i 13. Det tror jeg var klogt. Til gengæld deltager vi gerne også i forlig omkring folkeskolen, hvis det kan bringe folkeskolen fremad. Tak for det. Så er det fru Maja Mercado. Det er ikke så meget et spørgsmål, som det mere er en kommentar. Og det var i virkeligheden, fordi at ordføreren jo meget tydeligt tilkendegav sin opbakning til de frie skoler, og jo meget rigtigt sagde, at det at have frie skoler er ikke sådan, at fordi man har en god folkeskole, man gerne vil gøre bedre, altså skal man gøre de frie skoler dårligere. Så egentlig bare for at kvittere for den linje, som Enhedslisten lægger, og jeg kan forsikre om, at det er også noget, som der er, at man hører rundt omkring udlandet. Tak. Ordfører. Tak for det. Der kan jo være enkelte ting på uddannelsespolitikken, hvor Enhedslisten og Konservative ikke deler holdning, har jeg noteret mig, men vi er enige om, at det er værd at slås for, at den grundlovssikrede ret, der er til at drive fri skole her i landet, at den også får tilført en økonomi, sådan, så man kan drive det på en ordentlig vis. Næste kort bemærkning er til fru Ellen Trane Nørby, Venstre. Værsgo. Ja, tak. Og den bemærkning bed jeg også mærke i, ligesom fru Maja Mercado gjorde. Og derfor vil jeg egentlig bare spørge Enhedslistens ordfører, hvordan kan det så være, at dengang de røde partier løftede folkeskolen en bevilling, vi andre også stemte for, så valgte at køre den udenom koblingsprocenten, sådan at det netop ikke også gav et løft til de frie grundskoler, og man dermed indirekte udhulede koblingsprocenten. En sag, som jeg i hvert fald både har rejst samråd og stillet rigtig mange spørgsmål om, og hvor det jo desværre ikke var sådan, at jeg oplevede hjælp. Så kunne vi ikke bare blive enige om, i stedet for at gøre skolen, grundskolen, til en ideologisk kampplads, friskoler mod folkeskoler, så handler det grundlæggende om både at skabe gode folkeskoler og gode friskoler, så eleverne og deres forældre egentlig kan vælge det tilbud, der passer bedst til dem. Og det kan være forskelligt, for børn er forskellige, heldigvis, kunne man sige. Hvorfor? Altså den økonomiske konstruktion, vi lavede ved finansloven i 20, det var jo, at vi afsatte en pulje, som blev givet som særpulje og ikke på bloktilskuddet. Og der lå det Enhedslisten meget stærkt på sinde, at der kom så mange penge til folkeskolen som muligt, blandt andet på grund af den diskussion, vi har i dag. Til gengæld lå det jo helt klart i kortene, at der ville komme penge ud til de frie skoler, så snart man overgik til en bloktilskudsfordeling af pengene. Og havde det stået til Enhedslisten, så måtte det gerne have slået hurtigere igennem. Vi er godt tilfredse med, at det slår igennem, når det nu overgår til en bloktilskudsfordeling og ikke længere fordelt via særtilskud. Fru Ellen Trane Nørby. Jamen, jeg er glad for, at der nu er fundet en løsning. Den kunne jo så bare have været fundet langt tidligere. Og da vi stemte om finansloven sidste år, der havde vi jo også et ændringsforslag fra venstre side, hvor man så gik ind og kompenserede der i tredje året, når koblingen slog igennem. Det oplevede vi ikke rigtigt, vi fik rød støtte til. Men jeg vil tage det positivt ned i dag, sådan at jeg kan forstå, at hr. Jakob Sølhøj sammen med Venstre og Konservative og andre gode kræfter i Blå Blok fremadrettet vil være opmærksom på, at man ikke snyder den frie skolesektor, når man løfter rammen for folkeskolen, men at de ting følges ad som aftalt. Hvorfor? Det, jeg prøver at signalere alt, hvad jeg kan i dag, det er, at Enhedslisten rigtig gerne vil være med til at skabe en bedre folkeskole, men det er ikke i modsætning til, at vi sørger for, at der er ordentlige vilkår for at drive de frie skoler. Tak til hr. Jakob Sølhøj, Enhedslisten. Nu er der ikke flere korte bemærkninger til ordføreren. Og det er udmærket at gøre talerstolen klar, som ordføreren også er i gang med, til den næste ordfører. Den næste ordfører er fra Det Konservative Folkeparti, og det er fru Maj Mercado. Tak. Velkommen. Tak for det, formand. Jamen, i dag behandler vi jo så redegørelsen om folkeskolereformen, og det må man jo sige, at resultatet er klart, og det er, at der er ikke sådan de store forbedringer af spore på målsætningerne. Igen, reformens målsætninger er ikke indfriet endnu. Elevernes faglige resultater og trivsel er ikke blevet forbedret
med folkeskolereformen, som det ser ud nu, og det samme gælder målsætningen om, at folkeskolen skal mindske betydningen af social baggrund i forhold til faglige resultater. Den gennemsnitlige trivsel, den er sådan nogenlunde uændret. Men bag tallene ligger jo så stadigvæk, at der er i omegnen af 8%, som oplever grov mobning, såvel som at man jo ikke umiddelbart kan påstå, at inklusionen fungerer fuldstændig, som den skal. Den sande skandale i det her, jamen det er jo, at der i folkeskoleforligskredsen igennem mange år ikke har været et ønske om at få lavet de justeringer, der skal til. At dårlige reformelementer er blevet syltet i mange år efterhånden, fordi at alle åbenbart har købt ind på devisen om, at det tager mellem 5 og 15 år at implementere en stor reform. Jeg vil bare nødt til at sige, at det er kun på folkeskoleområdet, at man siger det. Over på beskæftigelsesområdet, der er det sådan, at hvis der er elementer, der ikke fungerer i en beskæftigelsesreform, førtidspensionsreform og lignende, så tager man jo fat i det. Så får man lavet nogle undersøgelser. Så får man sikret, at man får fulgt op, at man får lavet de ændringer, som gør, at reformen opfylder sin formål. Så det gør man ved rigtig mange andre reformer. Folkeskoleområdet er det eneste, hvor man bare har accepteret, at det skal tage mellem 5 og 15 år, og hvem er i øvrigt, som har rammesat det. Sammen om folkeskolen, eller sammen om skolen, det tror jeg på kan være et rigtig, rigtig spændende partnerskab. Jeg blev rigtig glad, da det blev lanceret. Jeg håber på, at det bliver brugbart. Jeg håber, at det bliver lige præcis den vekselvirkning, hvor at man får al praktikken og virkeligheden ind og får mødt de politiske holdninger. Og jeg håber, at vi får et tæt samarbejde, og at det også bliver med de politiske partier. Og der er blevet sagt rigtig meget om den udvikling, der har været fra folkeskolereformen blev indgået og til i dag. Men noget af det, jeg i hvert fald har noteret mig, det er, at skyttegravskrigene er blevet mindre. Jeg kan huske, at efter 2019, da jeg kom over og blev folkeskoleordfører, så kiggede jeg rundt i salen til den første debat, og så tænkte jeg, hold op, der er ikke sket ret meget siden, at jeg var folkeskoleordfører tilbage i 2013-2014, for det var de samme kampe, det var den samme retorik, og der synes jeg dog, at der er sket noget sidenhen. Der er partier, som har rykket sig, og som også ønsker at få lavet justeringer. Og i den forbindelse med den her redegørelse, så har jeg noteret mig, at regeringen ikke ønsker en reform. Altså, jeg kan ikke udpege nærmest nogen partier her i Folketingssalen, som egentlig ønsker en decideret ny reform af folkeskoleområdet. Og det er jo ikke det, forligskredsen har sagt igennem de mange år, hvor det er, at vi har påpeget, at vi bliver nødt til at lave ændringer. Der har vi altså påpeget, at der er behov for justeringer. Jeg kan simpelthen ikke tælle antallet af gange, hvor jeg har stået i debatter og sagt, at det er ikke en ny stor reform, som vi lægger op til, men vi bliver nødt til at få kigget på de reformelementer, som ikke fungerer i dag. Og der kan jeg ikke rigtig finde ud af, om det ønske eller det signal, som regeringen egentlig lægger op til, om at man gerne vil lave justeringer, om det så også korresponderer med den forestilling, jeg har om justeringer eller om det, jeg egentlig opfatter som justeringer i en socialdemokratisk hoved, bliver opfattet som en reform. Men det må vi jo se på, når vi kommer dertil. I hvert fald var det sådan i mange år for især socialdemokraterne, at reformen var perfekt. Man måtte ikke røre ved den. Den berøringsangst, den har vi ikke haft på noget tidspunkt. Og som andre ordfører også har sagt, jamen så havde vi en mere distanceret tilgang, da vi gik ind i folkeskoleforligskredsen og var med. Den reform var ikke bygget på konservativ ideologi 100% og hele vejen. Så vi vil gerne tage fat om de elementer, som trænger til at blive forbedret. Og lad os starte med med skoledagens længde. Det er en lang skoledag i dag, og vi kan jo se ud af redegørelsen også, at 83% af udskolingseleverne, de vurderer, at den er for lang, og det er 68% på mellemtrinnet. Og det, der jo bliver helt interessant, det er jo, at det er altså noget højere end før reformen, så der er for mange elever, som synes, at de går for lang tid i skole. Og hvis det så bare var en spændende, en interessant og en varieret skoledag, som de oplevede, jamen så kunne man måske bedre købe ind på det, men når de ikke synes det, så er der i hvert fald nogle ting, som skal ændres. Vi synes til gengæld ikke, at man skal kaste alt op i luften. Der skal være en ramme, og vi skal jo ikke tilbage til, at nogle kommuner kan lægge sig på et niveau, hvor der er en laveste fællesnævner. Vi har i hvert fald ikke lyst til at komme tilbage til et system med vejledende og minimumstimetal, hvor der simpelthen er nogen, der kan springe over, hvor gæret er lavest. Jeg synes også, det giver god mening at se på paragraf 16b, som giver mulighed for at afkorte skoledagen. Altså når hele 64%
at skolerne bruger den mulighed, så kunne det godt være, at man skulle se på, om vi så har strikket reformen rigtigt sammen. Og når vi så ser på de elementer, som jo tydeligt bliver vurderet til ikke at fungere, jamen så er det jo den understøttende undervisning, det er åben skole, det er den tvungne lektiehjælp, og så er det faglig fordybelse og bevægelse også. Og det, som faktisk fungerer bedst, uden egentlig at fungere godt, jamen det er den understøttende undervisning, hvor at det kun er 40% af skolelederne, som vurderer, at den i høj grad er implementeret, og det er altså ikke prangende. Værre så ser det faktisk ud for den tvungne lektiehjælp og bevægelse og åben skole, jamen der er vi rigtig langt fra en solid implementering. Og det er faktisk skandaløst, når det står direkte i redegørelsen, at der anes en tendens til, at implementeringen er gået i stå. Prøv at tænke på et hvert andet politisk emne, hvor man lavede en reform, og hvor man bare accepterede, at her var implementeringen bare gået i stå. Det skal vi altså ikke acceptere. Den understøttende undervisning, jamen, det er jo de her læringsaktiviteter, som ligger ud over de faste fag og de emner. Og det må bare siges at være et reformelement, som ikke virker efter hensigten, aldrig har gjort det. Vi tvivler på, om det nogensinde kommer til det. Det blev jo justeret med den aftale om frihed, der blev lavet tilbage med VLAK-regeringen. Der blev også sendt flere penge til et bedre indhold, og redegørelsen her er jo baseret på data fra 2018. Pengene kom fra 2019 og frem. Jeg håber bare, at det ikke betyder, at der vil sidde partier, som vil sige, lad os nu lige se, om de her penge, de ikke skal ud og virke, før end det er, at vi gør noget ved understøttende undervisning. Det håber jeg inderligt ikke. Jeg håber, at vi kan tage en åben og fordomsfri drøftelse af, hvordan vi får ændret på understøttende undervisning, således at det bliver et element, som fungerer. Og allerhelst, så har vi jo sagt, jamen lad os fjerne det helt. Lad os sikre, at vi kommer tilbage til kerneopgaven, fagligheden, undervisningen, tilbage til indholdet, som Dansk Folkepartis hr. Alex Ahrendtsen også talte så varmt om, således at vi sikrer, at eleverne lærer noget, og at de også trives samtidig med. Og der har vi jo foreslået at fjerne helt den understøttende undervisning. Det vurderes i et folketingssvar at kunne frigive op til 3.800 lærerårsværk, som man jo så enten kunne bruge på flere voksne i undervisningen, co-teaching, en kortere skoledag. Der har vi egentlig lagt op til at sikre en vis fleksibilitet. Så er der den tvungne lektiehjælp. Altså, tvang har jo aldrig gjort noget godt for nogen, og på alt for mange skoler, der er den lektiehjælp, man modtager i dag, ikke kvalificeret i sin natur. Det er for tilfældigt med elever, der møder ind og som får hjælp til lektier, som er en lærer eller en medarbejder, som ikke er kompetent til rent faktisk direkte at give den sparring i forhold til den faglige problematik, som den elev står overfor. Og nogen kunne måske tænke, at konservative i det skjulte ville glæde sig over, at lektiehjælp så er endnu ringere implementeret end en række af de andre reformelementer. Men sådan tænker vi ikke, fordi når vi lægger stemmer til en reform, så skal alle reformelementerne jo virke, også dem, som vi var modstandere af. Men det er jo ikke nogen hemmelighed, at vi ønsker, at hele elementet om de tvungne lektiecaféer bør gentænkes i langt højere grad, end det er i dag. Således det ikke bare bliver en skal, men det får indhold, og det hjælper eleverne med de behov, de står med. Og det er også det, der er meldingen fra danske skoleelever, som jo i øvrigt holder årsmøde i dag, at det særligt er et problem, især for de fagligt svage elever. Så er der også en række elementer, som ikke bliver nævnt i redegørelsen. Dannelsen, hvor at vi rigtig gerne vil være med til at styrke dannelsen. Hele inklusionen og inklusionsdagsordnen, hvor vi jo blandt andet bare i korte termer kunne nævne co-teaching. Vi kan nævne det at sikre, at lærerne, når de bliver uddannet helt fra starten på læreruddannelsen, får den rette faglige ballast til, at man kan hjælpe de elever, som har eksempelvis diagnoser. Og så er vi også meget optaget af de mellemformer, hvor at man altså finder på skoletilbud, som ligger imellem folkeskole på den ene side og specialskoleområdet på den anden side. Og så glæder vi os til de drøftelser, som vi venter på at blive indkaldt til, og håber, at vi i fællesskab kan lande fornuftige, indholdsrige justeringer. Tak til fru Maja Mercado. Der er et par korte bemærkninger til hr. Jacob Mark, Socialistisk Folkeparti. Værsgo. Tak for talen, og for at have haft mange kontinuerlige synspunkter igennem årene,
Og derfor er det også begrænset, hvad man kan stille af udforskende spørgsmål på de konservatives politik. Jeg har dog en ting, som ligger mig meget på sinden, som ikke har noget decideret med reformer at gøre, men som jo alligevel er inden for folkeskolelovgivningen. I 2009, der gjorde man børnehaveklassen obligatorisk, hvad der har medført en halvering i antallet af børn, der går et år ekstra i børnehave, fordi det har brug for et år ekstra i sandkassen, fordi de ganske enkelt ikke er klar til folkeskolen. Det er en del af forståelsespapiret at få fundet en løsning, hvor at de børn, der har brug for et år ekstra i børnehave, faktisk kan få det, og at det ikke er sparehensyn, økonomiske hensyn ude i kommunerne, der forhindrer det. Vil konservative være med til det? Hvorfor? Der kan være rigtig gode grunde til, at man ikke starter på det tidspunkt, hvor man jo egentlig skulle, fordi der kan være nogle særlige behov, en manglende modenhed eller nogle sociale kompetencer, som ikke er der, hvor de skal være. Men der kan også omvendt være børn, som virkelig bare har rigtig godt af at komme i skole, og som profiterer af det. Og jeg synes egentlig ikke, det er helt så tosset med den nuværende måde at gøre det på, hvor at det jo så er en individuel og en konkret vurdering af, hvis man har et barn, så man oplever, at det her barn er ikke parat til at komme i børnehaveklasse. Jamen, altså, så kan man få den drøftelse og sikre, at det barn bliver skoleudsat. Men sådan at vende hele vejen rundt, og det koster formentlig også rigtig meget, uden at stå og vide, hvad det koster herfra, og dermed undtage alle elever fra børnehaveklassen. Det vil jeg være mere bekymret over. Jeg synes egentlig, at det er rigtig godt det arbejde, der går i gang i børnehaveklassen, men altså med mulighed for at kunne undtage dem, som har brug for det. Og så må jeg bare sige, at så skal det også være en reel undtagelse. Altså der hører vi for mange historier og eksempler i dag på, at der er elever, som havde brug for at blive undtaget, som alligevel ikke bliver undtaget, men som bliver sendt i skolen. Hr. Jacob Mark? Nu var det ordføreren selv, der sagde, at det er nemt at stå og sige. Altså, og det er jo nemt at stå og sige, at det skal være en reel undtagelse, for det er det ikke. Altså, siden man lavede loven om, og det viser tallene jo også, så er der jo kommuner, der decideret skriver ind i deres budgetter. Vi opererer med nul skoleudsættelser, for så kan vi spare så og så mange penge. Der er kommuner, der budgetterer med et faldende antal skoleudsættelser. Altså, så der er ikke tale om det, ordføreren ønsker, og derfor foreslår vi, at man vender det på hovedet og giver børn ret til et år ekstra i børnehaven, hvis det er det rigtige for dem. Men det skal selvfølgelig ikke være sådan, at hvis det er bedst for barnets trivsel at starte i skole, og der skal man jo have noget fagpersonale ind over, så skal de jo ikke blive i børnehaven. Og den model kunne jeg så godt tænke mig, at vi fik talt os sammen om, så vi også her kan stå fælles om folkeskolen. Okay. Jamen altså, bare en gentagelse. Vi ser i højere grad, at man får vurderet rigtigt fra start af ude i kommunerne, og helt enig i, at der påhviler jo kommunerne et stort ansvar i forhold til at sikre, at man ikke sender børn i folkeskolen, som ikke er klar til det. Så må det jo være den vej, man går, og så må det jo være i økonomiaftaler med KL, at man sikrer, at det er børn, som er skoleklare, som så starter i folkeskolen. Men at lave sådan en mekanisme, hvor at det kun er, hvis man har lyst til at komme i børnehaveklassen, at man så kommer i børnehaveklasse. Det er vi ikke parate til for nuværende, men vi drøfter gerne, hvordan vi sikrer, at kommunerne i højere grad lever op til deres ansvar og sikrer, at det er de skoleparate børn, som altså kommer i skolen. Næste kort bemærkning er til fru Mette Thiesen, Nye Borgerlige. Værsgo. Det var egentlig for at følge lidt på hr. Jacob Marks kommentar. Det, ordføreren står og siger, det er, at det konservative Folkeparti simpelthen mener, at kommunerne ved bedre end forældrene. Eller misforstår jeg noget? Fordi det, som hr. Jacob Mark foreslår, som Nye Borgerlige også har foreslået tidligere, det er jo netop, at det er forældrene, der kender deres barn bedst. Og de ved bedst selv, om barnet er klar til at komme i skole, når det er 5, 6 eller 7 år. Jeg skal bare lige have det opklaret, om det er konservative Folkepartis holdning, at kommunerne ved bedre end forældrene. Hvorfor? Jo, men så kunne man jo spørge tilbage, at hvis Nye Borgerliges forældre, de har lyst til at beholde deres børn hjemme, og ikke sende dem i skole, og ikke hjemmeundervise dem, så kan de bare få lov til det. Selvfølgelig kan man ikke det. Jeg synes jo, det er fair nok, at man sikrer, at man har en folkeskole, som de elever, som jo skal gå i den danske folkeskole, jamen at de kommer i, og jeg synes, det er rigtig fint, at det bliver fra børnehaveklassen. Men selvfølgelig skal de børn, som kommer i børnehaveklassen, de skal selvfølgelig være parate til det. Og der må vi jo bare se, at der er ikke i kommunerne nødvendigvis det blik for, at der er nogle børn, som har behov for en skoleudsættelse. Det behov skal de være opmærksomme på. Men der er jo ikke nogen hemmelighed, at
Nye Borgerlige, de går langt længere på det liberale, hvor at det konservative Folkeparti jo ikke er liberalt funderet, men er konservativt funderet, og det betyder jo også, at man har en vis indstilling overfor, at der er offentlige institutioner, som man i øvrigt deltager i. Fru Mette Thiesen? Hold da op. Altså det, vi taler om, det er, at man får lov til at skoleudsætte barnet et år, og det ligger op til forældrene. Det synes jeg sådan set er meget god borgerlig politik, at det selvfølgelig er forældrene, der har den kompetence. Så jeg skal være ærlig at sige, at det undrer mig. Det handler ikke om at være liberal eller noget. Det handler bare om, og jeg kan i øvrigt oplyse ordføreren om, at det der med, at kommunerne vurderer, ja, men det er meget billigere at sende de her børn i skole. Så hvis de er den rette alder, så vil du altså se kommuner, som ikke bevilger skoleudsættelse. Og der har vi det bare sådan i Nye Borgerlige, at vi mener, at forældrene kender deres barn bedst. Og det kan jeg så forstå, at der står vi så to forskellige steder, det Konservative Folkeparti og Nye Borgerlige. Hvorfor? Ja, det er korrekt. Og der har Nye Borgerlige jo så til deres næste kampagnevideo i så fald. Fordi med konservatismen, jamen så anerkender man jo statens rolle. Og man anerkender, at der er nogle store institutioner, og det er også folkeskolen som institution. Så bare for at sige helt ærligt, det system, man har i dag, hvor at man kommer i folkeskole, og man går i børnehaveklasse, det bakker vi sådan set op om. Men vi anerkender også, at der er udfordringer ude i kommunerne, og det er ikke alle børn, som kommer i folkeskolen, som skulle have været der, men nogen skulle have været skoleudsat. Tak til fru Maja Mercado fra det Konservative Folkeparti. Der er ikke flere kort bemærkninger til ordføreren. Og lige præcis, hvis ordføreren vil være venlig at gøre klar til den næste ordfører. Den næste ordfører er fra Nye Borgerlige, og det er fru Mette Thiesen. Muligt. Kom. Folkeskolereformen skal skrottes, så enkelt kan det siges. Da den socialdemokratiske folkeskolereform trådte i kraft i 2014, der var det jo et formål, at elevernes faglighed skulle højnes, samt at trivselen blandt eleverne skulle være bedre. Man ville med reformen udrydde den betydning, som den sociale baggrund har for elevers faglighed. Og nu er der så kommet en redegørelse til Folketinget om, hvorvidt målene er indfriet. Og konklusionen er jo, at intet er indfriet. Der har ikke været nogen udvikling i elevernes faglighed inden for dansk og matematik, og til gengæld er de blevet dårligere i naturfag. Og det samme gør sig lidt gældende med trivselen. Den er præcis, som den var før folkeskolereformen. Til gengæld har eleverne fået længere skoledage uden nogen effekt. Hvad angår at mindske betydningen af den sociale baggrund for elevernes faglighed, så har folkeskolereformen ligeledes spillet fallit. For de har ikke rykket sig overhovedet. Folkeskolereformen den bød på længere skoledage og mere detailregulering af lærernes tid og faglige prioriteringer. Politikerne begrundede de lange skoledage med, at der kunne være en positiv effekt ved at have flere fagtimer. Kvantitet over kvalitet. Men resultatet er udeblevet. Man kan ikke bare proppe et skema til randen med ekstra timer. Til sent ud på eftermiddagen forventer, at eleverne på magisk vis lærer mere. Tro mig. Det ved jeg. Jeg har som skolelærer fra begyndelsen været kritisk over for folkeskolereformen. Jeg har den grundopfattelse, er den bedste måde at skabe dygtige elever, fagligt dygtige elever, det er ved at sætte skolerne fri til at gøre det, de er bedst til. At undervise og danne børn og unge. Og det kræver mindre politisk styring. Færre politisk bestemte målsætninger som nationale test og mere fokus på kernefaglighed. Fordi en skoles opgave, det skal ikke være at tilfredsstille politikernes tilfældige målsætninger og testresultater. En skoles opgave, det skal være at give børn og unge et fundament af viden og erfaring, der sætter dem i stand til at blive selvstændige mennesker med forståelse for den verden, de er en del af, og den tradition og erfaring, der går forud for dem. Det ved jeg om nogen. Men alt det pseudo-arbejde, der fulgte i kølvandet på folkeskolereformen, ødelagde meget. Helt ærligt. Det gjorde, at man som lærer meget hurtigt kunne miste gejsten. Meget lange skoledage, selv for de mindste.
elevplaner i dårligt konstruerede digitale platforme. Og jeg skal være helt ærlig, jeg blev altså ikke skolelærer for at sidde og udfylde Excel-ark. Popord som læring i stedet for uddannelse og dannelse. Detailstyring om motion i undervisningen, som om vi ikke kunne finde ud af det i forvejen. Endeløse rækker af møder om ingenting brugbart. Målstyret undervisning. Mindre tid til den meget store opgave, det er at varetage den gode trivsel hos børnene. For det tager altså tid at undervise 28 børn, samtidig med, at man skal give et kram, fordi en har haft en dårlig morgen. Hjælpe barnet, der har skiftedag med mor og far, ind i klasselokalet på en god måde. At forebygge, helst forebygge, men også nogle gange udrede konflikter fra frikvarteret, og generelt være nærværende og omsorgsfuld, samtidig med, at man underviser og holder fast i tøjlerne for hele klassen, for det kræves altså også. Føle, at man kan bruge den faglighed, som man har brugt tid på at opbygge under sin uddannelse. Og den del blev desværre markant mindre med endnu en reform. Man kan kun blive et frit og dannet menneske gennem faglig indsigt og udvikling, ikke gennem politisk målstyring. Så lad os sætte skolerne fri. Lad os vise tillid til, at opgaven den vil blive løftet bedre, hvis politikerne de holder fingrene væk. Tak for ordet. Tak til fru Mette Thiesen, Nye Borgerlige. Der ønsker en kort bemærkning til hr. Jacob Mark, Socialistisk Folkeparti. Værsgo. Tak for det. Altså, jeg er temmelig stor tilhænger af fru Mette Thiesens ideologiske skolepolitik. Det tror jeg ikke kommer bag på nogen. Men som jeg sagde i min ordførertale, så opdeler jeg ligesom skolepolitikken i Danmark i to søjler. Der er ideologi, og så er der økonomi. Og det er jo min egen lille lommeopfindelse. Men lige så meget som jeg er enig på ideologien om mere frihed, så kan jeg være bekymret for de økonomiske tanker, der ligger bag Nye Borgerlige skolepolitik. Og nu hørte jeg for eksempel i åbningsdebatten i går, at Nye Borgerliges økonomiske politik vil føre til, at der skal være 65.000 færre i den offentlige sektor. Og der vil jeg egentlig bare høre, uden det skal blive sådan en debat generelt om samfundet, lægger Nye Borgerlige op til, at der skal være færre ansat i skolen. Det kan godt være, at det ikke skal være folkeskolen, det hører jeg fru Mette Thiesen sige, men skal der simpelthen være færre ressourcer til at drive skole for i Danmark? Tak. Nej, det tænker jeg ikke nødvendigvis. Altså, vi vil jo gerne have, at pengene følger det enkelte barn, og så kan man jo selv vælge, hvilken skole man ønsker. Vi vil have, at alle skoler skal være frie skoler. Det synes vi sådan set er ret grundlæggende. I dag er der ret stor forskel på i kommunerne, hvor meget man bruger på skoleelever, altså på at drive skole osv. Og det skal selvfølgelig være med ensartet. Vi har også klart holdning til, at vi vil sætte koblingsprocenten op, sådan som man netop ligestiller frie skoler med folkeskoler. Det er jo sådan en grundlæggende kernevelfærd. Hej, Jacob Mark. Men det synes jeg er interessant, og der tror jeg bare, jeg vil sige, at jeg vil holde ordføreren op på det, fordi at for mig bliver det mere og mere svært at se det regnestykke, Nye Borgerlige har stykket sammen, hænger sammen, hvis man både skal have en skat på 40% og fjerne selskabsskatten osv., og man skal have 65.000 færre personale i den offentlige sektor, eller i den selvejende sektor, som jeg mere hører ordføreren være tilhænger af, hvis man ikke skal skære for eksempel i skolevæsenet, som er en af de største udgiftsposter i Danmark. Og der er jeg rigtig glad for, at ordføreren siger, at det er ikke udgangspunktet, men jeg kommer nok til at fortsætte at udforske, hvor er det så, at de 65.000 fra den offentlige sektor skal findes henne? Jeg synes altid, det er et godt spørgsmål at få, fordi der er jo klart og tydeligt forskel på en socialistisk økonomisk politik og en borgerlig økonomisk politik. Og vi har været meget åbne og ærlige om fra starten, at vi ønsker en mindre offentlig sektor og en større privat sektor. Og faktisk også fra start af, jeg tror det var i 2017, at vi fik skrevet i skolepolitikken, at pengene skal følge det enkelte barn, fordi det netop ikke skal være ude i kommunerne, at man sidder og fordeler det, men at det skal være barnet, der har pengene med i rygsækken, og forældrene, der er i samarbejde med barnet selvfølgelig, hvilken alder det har, men at man vælger den skole, som passer bedst. Og det kan være ekstremt forskelligt, hvad der passer bedst. Om det er den lille landsbyskole, eller om det er den helt klassiske må jeg ikke sige, numse til bænk undervisning på en mere klassisk skole. Det er meget forskelligt. Tak til fru Mette Thiesen. Der er ikke flere kort bemærkninger til ordføreren. Jo, der er det tilbage der.
Næste ordfører kommer fra Liberal Alliance, og det er hr. Henrik Dahl. Tak for ordet. Socialdemokratiet har valgt at benytte sig af den rettighed, som alle har, men som det langt fra er alle, der bruger, til at blive klogere. Og det kunne man jo godt vælge at hovere over, ikke mindst fordi det var min tidligere kollega, den forhåndværende undervisningsminister, fru Merete Riisager, der allerede i 2013 advarede om, at reformen den sandsynligvis ville slå fejl. Det viste sig at være rigtigt, og hvis det var sådan, at der var penge i at sige, hvad sagde jeg, så kunne man forestille sig, at fru Merete Riisager lige nu var i færd med at købe en sommerbolig i Gammel Skagen eller lignende ved hjælp af gevinsten. Men vi kommer ikke nogen vejen ved at pege fingre, så jeg vil lade være og prøve at se på de mere overordnede spørgsmål. Da jeg holdt tale til LA's landsmøde i weekenden, så benyttede jeg lejligheden til at minde publikum om H.C. Andersens eventyr, hvad fatter gør, er altid det rigtige. Det er et eventyr, som begynder med, at en bondemand tager til markedet for at sælge sin hest, men undervejs så får han byttet til en ko, og koen får han byttet til et får, og fåret får han byttet til en gås, og gåsen får han byttet til en høne, og til sidst får han byttet hønen til en sæk fuld rådne æbler. Og det her med at bytte noget, der er bedre, til noget, der er dårligere, som H.C. Andersen beskriver, det minder jo ikke så lidt om skiftende reformer af folkeskolen. Vi starter med en hest i 1937. Den bytter vi så til en ko i 1958, og koen bliver til et får i 1975, og fåret bliver til et stykke fjerkræ i 1993, og i 2013 så bytter vi så fjerkræet til en sæk rådne æbler. Lovteksten og det aftalestof, som den dækker, er blevet længere og længere. Målene bliver mere og mere komplekse. Det antal år, det typiske barn ender med at gå i skole, bliver større og større. Men problemerne, som vi har kæmpet med i årtier for at løse, de bliver ikke mindre alligevel. Lad mig slå ned på et enkelt eksempel. Det er ikke nogen overdrivelse at sige, at der er et bestemt spørgsmål, som har været stærkt bestemmende for folkeskolen i 25 år. For 25 år siden, i 1996, der udkom den såkaldte Nordlæs-undersøgelse. Og den viste, at der var en betragtelig del af de elever, som forlod folkeskolen, som endte med at læse så dårligt, at det reelt ikke var urimeligt at sige, at de var funktionelle analfabeter. Og lige siden, altså i de 25 år, der er gået, der har den her såkaldte restgruppe, at gøre den mindre, det har været en af de ting, der optog uddannelsespolitikere og skoleverden mest. Der er nemlig mange undersøgelser, som har bekræftet tendensen fra den første Nordlæs-undersøgelse siden. Og fra 2013, da man lavede den seneste reform, så bliver løsningen af det her problem, som man har kendt siden 90'erne, helt centralt. Men sker der noget? Der sker ikke særlig meget. Fordi de test, som er så omdiskuteret og som man har indført, det er jo nogen, man har indført for at kunne føre tilsyn med, om det her mål med at gøre restgruppen mindre, det faktisk bliver nået. Der er et andet spørgsmål, som også har været en rød tråd i uddannelsespolitikken i årtier, og det er spørgsmålet om den sociale arv. En af mine helt store helte, det er den rebelske, socialdemokratiske og for længst afdøde økonomiprofessor Jørgen S. Dick. Og han berører det her spørgsmål helt tilbage i begyndelsen af 70'erne, hvor han siger, at spørgsmålet om den sociale arv, det er en løftestang for skoleverdens interesseorganisationer, som man benytter i kampen for at gøre uddannelsessektoren større. Det har skiftende uddannelsespolitikere ikke altid gjort så klart. De har taget argumentet for gode varer, og så har de et godt hjerte tænkt, at hvis man gjorde uddannelsessektoren større, så ville de negative effekter for børnene af de valg forældrene traf, de ville blive mindre.
Men her er der også en anden socialdemokrat, nemlig den også afdøde uddannelsesforsker Erik Jørgen Hansen, som advarede i årtier. Han påviste igen og igen, at det er ikke sådan, at mere uddannelse nødvendigvis fører til en større sandsynlighed for, at børnene får et liv, der adskiller sig væsentligt fra forældrene. Og her synes jeg i virkeligheden også, det er klogt at gå tilbage til Jørgen S. Dick, fordi han havde jo det her uortodokse blik på alting, og han stiller i sin bog om den herskende klasse spørgsmålet, hvad er overhovedet problemet med, at børn ønsker at gå i deres forældres fodspor? Hvad er problemet? I langt de fleste tilfælde er det et godt spørgsmål, og det er det jo specielt i et samfund som det danske, hvor de fleste i virkeligheden har et godt liv. Jeg sagde før, at de her skiftende reformer af folkeskolen havde sådan en vis lighed med H.C. Andersens eventyr. En mærkelig historie om, hvordan man kommer til at forbedre til det værre. Hvordan kan det være, at skiftende regeringer og skiftende folketing igennem årtier har forandret folkeskolen til det værre? Jeg tror, det hænger sammen med, at ideologi har fyldt alt for meget, mens den gode lærerfaglighed har fyldt for lidt, og nogle meget solide erfaringer om at undervise, som nogle gange går helt tilbage til oldtiden, hvor man også havde skoler, og hvor man også havde kloge mennesker, som gjorde sig tanker om at undervise, de er blevet kastet på mødingen. Ansvar for egen læring, det er et strålende eksempel på ideologi, der aldrig skulle være introduceret i folkeskolen. Inklusion, det er et eksempel på ideologi, der aldrig skulle være introduceret. Tværfag, det er og bliver ideologi, hvis det ikke hviler på en meget solid bund, som består af de historiske grundfag. Til gengæld så er det en erfaring, der er hundredvis af år gammel, at kundskaber det er afgørende for, at man får glæde af at gå i skole. Og det er også en erfaring, der er 100 år gammel, flere hundrede år gammel, at færdigheder er vigtige for, at man får gavn af at gå i skole. Og det samme gælder for øvelse og fordybelse. Det er afgørende for, at man får varig gavn af sin skolegang, og det er en erfaring, man har haft i hundredvis af år. Og så er der også en ældgammel erfaring, at skolen det er ikke noget, der eksisterer for at udklække soldater til konkurrencestaten, eller noget, der eksisterer for, at man kan udføre ambitiøs social ingeniørkunst. Man må ikke glemme, hvad skolen først og fremmest er. Det er en meget, meget gammel samfundsinstitution, som voksne til alle tider har skabt, fordi det er nødvendigt at forberede overdragelsen af den verden, vi lever i, til den næste generation meget grundigt og omhyggeligt. Og det gør man ved at skabe en skole, der er præget af et ideal om dannelse. Fordi når det kommer til stykket, så er det ikke så svært at sige, hvad det overordnede mål med skolen er. Det er at lade børnene vokse op til mennesker, der kan tænke selv. Og et menneske, som kan bruge sin forstand og sin dømmekraft og de moralske evner, som er medfødt i os alle sammen, til gavn for sig selv og sin omgivelse, det er et dannet menneske. Det er sådan nogen, vi skal have ud af skolen. Jeg synes faktisk, der er holdt rigtig mange gode taler i dag, og det vil sige taler, som vidner om en forståelse for situationens alvor, og som vidner af en ægte vilje til ikke at pege fingre, men prøve at lære noget af arbejdet med at skabe en folkeskole, der er så god som overhovedet muligt. Og der er også en vilje til, at partierne godt kan møde hinanden, så vi kan vende H.C. Andersen-tendensen, som har præget folkeskolen i alt for mange år. Så det, vi går ind til det arbejde, der ligger foran med, det er en idé om, på baggrund af det, jeg har sagt, at vi skal have ideologien ud. Vi skal have de guldrandede erfaringer ind igen, og vi skal have de dygtige lærere med. De skal på en eller anden måde være stærkt inddraget i en skole, der er væsentligt mere fri og væsentligt mere præget af lærernes faglighed og relevante lokale forhold. Men jeg er optimist. Det skal nok gå alt sammen med de taler, vi har hørt. Tak for ordet. Tak til hr. Henrik Dahl. Der er en kort bemærkning til ordføreren, og det er til hr. Jakob Mark, Socialistisk Folkeparti. Tak. Jeg kunne egentlig bare godt tænke mig en refleksion på et tema, som jeg selv har udviklet mig selv lidt på igennem årene, blandt andet på grund af hr. Henrik Dahl. Altså, jeg er begyndt at være enig i, at man har proppet det, ordføreren kalder social ingeniørkunst, ned over vores skole- og uddannelsessystem.
Og det er det, jeg selv sagde, at vi har lavet så mange fejl på baggrund af gode intentioner. Men omvendt så står vi jo også med en række unge, som ikke kan lykkes, som ikke kan få færdigheder eller kundskaber, fordi der er noget på bagsmækken, der ikke fungerer. Og når de så bruger så mange timer i institutionen, folkeskolen, så kan man jo ikke vende det blinde øje til, så man er jo nødt til at gøre noget for at fjerne den faktor, der gør, at de ikke kan lære på lige vilkår med andre. Så hvad er den rigtige balance her? Altså, det er ikke nok bare at sige, at det er slet ikke skolens opgave, tror jeg. Fordi det er det jo i praksis alligevel, når de står derude. Det, jeg har fået at vide af dygtige lærere, det er, at hvis man skal have alle med, uanset forældrenes baggrund, så skal man på en eller anden måde have en skole, der ikke er alt for akademisk og ikke er alt for fluffy, og hvor de krav, der bliver stillet, de er transparente, de er til at forstå. Fordi hvis man ikke har nogle forældre derhjemme, der kan oversætte nogle meget abstrakte krav til noget mere konkret, så bliver det svært at finde ud af, hvad der foregår i skolen. Så en skole, der er mere transparent med at sige, at i dag, så skal vi det, og vi skal herfra og hertil, det er rigtig vigtigt. Så vil jeg også lige sige, altså, det har ikke snævert noget med skolen at gøre, men jeg synes, at vores gamle kollega, fru Merete Riisager, har en pointe der i Selvbyggerbørn, den bog, hun udkom med sidste år, hvor hun siger, der bliver stillet alt for mange enormt abstrakte krav til børn. Det er ikke nødvendigvis godt, at de skal tænke over klima, eller tænke over sådan meget abstrakte ting. Det er bedre for børn at tænke over, hvordan de lærer at stave, eller læse H.C. Andersen, eller sådan et eller andet, fordi det kan de komme til at mestre. Og noget, der er godt for børn, det er at have succes, altså have løst den opgave. Hr. Jacob Mark? Det er en spændende debat, men altså, jeg er enig i, at gennemsigtighed og det, at man stiller krav til vores unger, også dem, som kommer fra svære hjem, at det er noget af det vigtigste. Men der er også nogle af dem, hvor de får for eksempel tildelt støttetimer, fordi de har brug for de støttetimer. Og det tror jeg bare, man må ikke skære det væk, som faktisk kan være nødvendigt for nogle af de her unger. Og så har jeg haft gode diskussioner med Riisager i forhold til selvbyggerbørnene og bogen, hvor jeg bare siger, at børn er jo ikke dumme. De ser også nyheder. De omgås også i den verden, de er en del af. Og jeg tror, at det værste, man kan gøre, er man skal ikke lægge alt ansvar over på dem, men man skal heller ikke lade, som om de ikke er der. Man skal give dem nogle evner, så de kan forstå den verden, de er en del af. Jo, man skal nok finde en blanding, altså ligesom her i Folketinget. Altså, vi har både nogle formater, hvor vi kan snakke om, skal vi kolonisere Mars? Og det kan Folketinget jo ikke gøre så meget ved, men også hvor vi laver nogle lovforslag, hvor vi sådan konkret forbedrer hverdagen for nogle borgere. Og skolen skal jo også være en blanding af nogle mere abstrakte overvejelser, hvad der sker i tiden, og så at man får løst nogle opgaver. Men jeg tror, at den her pointe med, at børn har altså også bare godt af at opleve, at de kan noget. Det er dejligt at komme hjem fra skole og tænke, at man kan noget, uanset hvad for en slags hjem, man kommer fra. Næste kort bemærkning er til fru Ellen Trane Nørby. Tak for det. Jeg er meget enig med ordføreren i, at det at stille krav og have forventninger til mennesker og have nogle rammer, man kan forholde sig til, det gør det ofte lettere at navigere. Særligt også for børn, der ikke nødvendigvis kommer fra så abstrakte akademiske hjem. Og det er jo der, hvor vi også nogle gange ser en udfordring. Andre børn, de trives i mere løse rammer. Andre læringsstile udfordres. Og jeg mener jo sådan set, at folkeskolen skal kunne rumme det hele. Og problemet er jo, hvis man tror, at folkeskolen er sådan en one size fits all, man bare kan proppe ned i en kasse, så glemmer man både den lokale identitet omkring folkeskolen, der gør, at folkeskolen på syd er altså anderledes end den på Indre og Nørrebro. Men man glemmer også det, at folkeskolen må godt stikke i forskellige retninger, fordi det netop også understøtter det frie valg for forældrene i det pågældende område, at hvis det ikke lige er distriktsskolen, der passer, så kan det være en anden. Men jeg vil egentlig gerne spørge ordføreren om noget, jeg egentlig også har spurgt et par andre ordfører om, nemlig det her med, hvordan bringer man magten tilbage på skolen, skolebestyrelsens rolle, om Liberal Alliance vil være med til at kigge på de justeringer, der reelt set kan flytte flere beslutninger ud til skolebestyrelsen. Det mest oplagte er jo hyre- og fyreforpligtelsen, som dermed ansvarliggøres på skolen og ikke i forvaltningen. Ja, før valget, der havde vi jo gerne set en tredje skoleform, som var en mere fri skole, men som stadigvæk altså er så at sige en del af folkeskolen. Det var der ikke stemning for, men jeg har hørt nogle toner i retning af en tredje form og noget mere frihed, og hvis der skulle være stemning for at arbejde videre med en forbedret udgave af det forslag, det vil vi i hvert fald meget gerne, fordi den frie form, tror jeg, kunne gøre rigtig meget og kunne føre til en,
en reel decentralisering af ansvaret, både for ledelserne og for de enkelte lærere. Og det tror jeg fungerer rigtig godt, fordi hvis man spørger folk i friskoleverdenen, så siger de jo i virkeligheden, at det er deres hemmelige våben. Altså det er, at de må gøre tingene selv, og de må tilrettelægge tingene selv, og det er ikke sådan super højteknologisk, hvorfor de har succes. Det er derfor. Forældre Trane Nørby. Ja, det er også den oplevelse, jeg har med dialogen med den frie skolesektor. Det er en nøgtern konstatering, som man også bare kan kigge på det her fora og konstatere, at der, hvor magten ligger, der træffes beslutningerne. Og når magten de facto ikke på de her punkter, som er betydende for skolen og skolens sådan visioner og fremtid og hvor man skal hen, ikke ligger hos skolebestyrelsen, så sker der også en parallel forskydning af, hvor man ledes fra eller hvem der leder. Og der må jeg sige, at den der bekymring af, at det er forvaltninger, der nogle gange leger og leder mere end det er på skolen. Og derfor tager jeg bare det positivt ned, som ordføreren sagde, i forhold til, hvad vi også kan arbejde videre med på de justeringer, der skal ske af reformen. Ordfører? Jeg siger tak for de bemærkninger, men jeg vil også lige benytte lejlighed til at sige, at det, jeg hører, der bliver sagt, er også, at vi har nok tænkt for lidt på institutionerne, altså sådan nogle gammeldags ord som aura eller ånd eller sådan noget, det er altså også utroligt vigtigt. Altså, de bedste skoler er jo skoler, der hviler en ånd, som har en bestemt aura, at man mærker, at det er vigtigt. Og det er jo noget, der kommer, hvis i min erfaring i hvert fald, hvis der altså også er nogle karismatiske mennesker, som står i spidsen for skolen og står for det daglige arbejde og har lov til at, så at sige, fylde institutionen ud med deres karisma. Så det skal man give lov til. Det skal ikke være gråt og ensartet alt sammen. Næste kort bemærkning er til fru Marianne Hjelved, Radikale Venstre. Værsgo. Ja tak. Jeg havde den fornøjelse at være sammen med Henrik Dahl for nogle dage siden, hvor vi også snakkede om H.C. Andersens eventyr. Og det er da meget god, men jo mere jeg tænker over det, så jo farligere er den jo i en anden forstand, hvis man ikke får sat de rigtige indledninger eller afslutninger på. Så derfor vil jeg godt komme med et afsluttende bemærkning til det eventyr. Nemlig, hvis man ser på, hvem er det, der er i stand til at sikre det enkelte barns muligheder i en skoleverden. Det er også sådan set læreren. Og det er jo det optimistiske ved det. Og lærerens dybeste ansvar er jo at kunne skabe en relation, en personlig relation til hvert barn, så barnet ser sig selv i lærerens øjne og ved, at man betyder noget for den lærer. Det er jo det, der skal stå. Det er det, der er grundlaget for, at barn kan løfte sig selv eller blive løftet. Den tillid, der opstår der, det vil jeg gerne bede hr. Henrik Dahls kommentar til, så vi springer H.C. Andersens eventyr over for et øjeblik, selvom det er et smukt eventyr. Hvorfor? Ja, det er jo et smukt eventyr, fordi bundemanden han ender med at vinde en hel masse penge fra to englænder, der tror, at det er løgn, at han vil blive rost, når han kommer hjem, og det bliver han så alligevel, så det er jo rigtig fint. Men jeg er jo enig i det, der bliver sagt. Det er bare meget svært at skrive ned på en formel, fordi jeg tror, alle os, der er her, har sikkert haft sådan nogle lykkelige oplevelser i skolen, hvor auraen var der, hvor magien var der, og hvor man sådan tænkte, at nu, jeg har flyttet mig ved at deltage i det her. Der er en pros, der er gået op for mig. Og det er jo den gode lærer, som gør det. Så derfor skal der selvfølgelig være plads til gode lærere. Og den her topstyring, der har været, den giver i hvert fald ikke plads til, at gode lærere kan skabe de her stjernestunder. Men det er jo bare sådan, vi kan jo ikke sådan byråkratisk skrive ned og bede ministerens embedsværk om at skrive, at hvert barn har ret til 3 stjernestunder om året eller sådan et eller andet. Så har vi jo ødelagt det hele, ikke? Men det er jo der, vi bare skal hen alligevel for en eller anden måde. Fru Marianne Hjelved? Jo, men jeg tror bare, at vi skal... At det der er chancen nu, hvor vi ligesom har mulighed for at begynde på en frisk. Og vi er sådan set enige i alle sammen, at det er det, der er brug for. Og derfor taler vi også mere frimodigt og... lidt, måske også lidt søgende. I den situation synes jeg, det er utroligt vigtigt, at vi sætter fokus på læreren. Fordi lærerne er de afgørende elementer, de afgørende personer i et barns skolegang. Og det synes jeg bare, vi kunne give en anden håndslag på, at det er det, det handler om. Vi skal ikke skælde ud på dem. Vi skal sætte dem op på et piedestal og sige, at de er afgørende for det arbejde, der ligger i skolen, og det er deres ansvar, og det stoler vi på. Hvorfor? Jamen, jeg er fuldstændig enig, men den slags lærere har jo eksisteret, de eksisterer også stadigvæk, men jeg tror bare, at når de beskriver det, de laver, så siger de selv, at de underviser. Som er et gammeldags ord, som har været sådan lidt fy i skoleverdenen. Og det tror jeg også bare, at vi skal give plads til den lærer, der underviser, og som har en jeg underviser. Fordi det er jo i,
i den handling, hvor man underviser, i den praksis, at det, som fru Marianne Jelved beskriver, det opstår. Og jeg er enig i, at det er ønskværdigt. Næste kort bemærkning er til hr. Jakob Sølhøj. Det er også eventyr, der kalder mig frem, og jeg var lidt i tvivl om, vi kommer for langt omkring. Men er det virkelig ordførerens opfattelse, at det har været en lang derut for vores folkeskole? Jeg er sådan barn af 58-loven og oplevede, hvordan jeg tilhørte en generation, hvor man begyndte at holde den klasse, man var kommet ind i som 6-årig, at den holdt man faktisk det meste af skoletiden. Vi blev dog delt efter 7. dem lige før mig blev delt efter 5. Der var jo en enormt selekterende skole, indtil skolereformen 58 begyndte at slå igennem. Var det virkelig et rigtigt tilbageskridt? Var det fra en hest til en ko? Hvorfor? Jeg er enig i, at det her med, at man sorterer børn meget tidligt, det er ikke godt. Så den del af det er vi enige om, at det ikke er hensigtsmæssigt. Men jeg kunne bedre lide den skole, hvor der var fag. Fordi fagene har selv en historie. Og fagene har selv deres egne teorier og deres egne metoder. Og derfor er fagene selv er dannelse. Altså der er mange gange, så spørger folk, hvad er dannelse? Jamen dannelse, det er fagene. Med de teorier, metoder og historier, de har. Og det der med, at man har trukket fagene ud, og dermed har man også trukket traditioner, teorier og metoder ud, og det har man jo gjort hen over en række reformer, det synes jeg har været utrolig uheldigt. Jeg synes også, at der har været nogle andre uheldige ting med, hvad skal vi sige, at få klasserummet til at fungere. Jeg er ikke tilhænger af sådan noget, den sorte skole, men der skal være den gode udgave af det, man kalder disciplin, skal der også være i skolen. Altså, at man gør noget sammen. Hr. Jakob Sølhøj? Det er ikke bare historisk interesse, men det ene, jeg synes jo, den blå betænkning, som kom, at den forenede det på den ene side at have et stærkt fokus på fagene, for jeg er enig i, at fagene er dannende i sig selv, men det bredte jo også skolens formål ud, sådan så at skolen fik mere et fokus på den altidige udvikling af mennesker, og i virkeligheden et bredere dannelsesbegreb. Det var vel ikke så dårligt, når jeg spørger, så er det kun fordi, jeg fornemmer, at der er sådan en vilje til, at vi i fællesskab søger, hvor har vi gjort noget rigtigt, og hvor har vi gjort noget forkert, og så bliver jeg bare lidt bekymret for, hvis alt bliver beskrevet som en lang derut, for det tror jeg bliver alt for forenklet. Hvorfor? Jeg tror, at den blå betænkning har sådan et Janus-ansigt, fordi den var jo skrevet af nogle progressive skolefolk, og det var et meget grundigt udredningsarbejde, som er rosværdigt på mange måder. Men Henning Fonsmark lavede jo også den her virkelig gode bog, der hedder Kampen mod kundskaber. Han siger jo også, det er jo også den blå betænkning, som på en eller anden måde starter kampen mod kundskaber. Og det her med at starte kampen mod kundskaber, der har Fonsmark altså en pointe, at det er forkert at kaste kundskaber på mødingen. Fordi det er jo også arbejdet med hukommelsen, man kaster væk. Og det, som forskerne er begyndt at se på nu, det er faktisk betydningen af hukommelsen. Det er moderne forskere skrevet op for ganske nylig. Tak til Henrik Dahl fra Liberal Alliance. Den næste ordfører kommer fra Kristendemokraterne, og det er hr. Jens Rode. Ja, når man sidder her så længe og er den sidste taler i rækken inden ministeren, så sidder man rigtig og glæder sig til at få lov til at komme op og holde sin tale. Og jeg har virkelig glædet mig til at gå op og fortælle, hvor højt jeg elsker den folkeskole, jeg gik i 70'erne. Og hvor højt jeg elsker den folkeskole, som mine børn går i dag. Og jeg havde endda forberedt et digt. Ikke noget, jeg selv har skrevet, men jeg vil have læst et halvt Dan Rasmussen-digt op. Og så kommer hr. Henrik Dahl og ødelægger det hele. Det er simpelthen en af de bedste taler, jeg har hørt, holdt fra denne talerstol i de 2 år, jeg har siddet her i den her omgang. Jeg synes, det var fuldstændig fremragende. Sat alt ind i en ramme og hovedet på sømmet. Og det musikalske menneske, som jeg bilder mig ind, at jeg er, vil så afholde sig fra
at ødelægge de ord, som kom fra hr. Henrik Dahl i den her diskussion. Det vil simpelthen være synd og nærmest upassende. Så derfor trækker jeg mig ydmygt tilbage. Jeg synes simpelthen, det var eminent. Tak, hr. Henrik Dahl. Tak til hr. Jens Rode fra Kristendemokraterne. Jeg mærker også en vis stilhed fra formandens side og en respekt af, at taletiderne blev... Nå, kom der en kort bemærkning. Undskyld. Det så jeg ikke. Det gjorde der ikke. Nej, det gjorde der ikke. Vi bevarer roen i salen og byder hermed velkommen til ministeren. Tak for det, og jeg vil sige, at altså man er godt vendt med ordførerkredsen her i forhold til gode taler, og jeg er sådan set enig med den foregående ordfører i, at der har været nogle exceptionelt gode taler i dag. Standarden er høj i den her kreds af ordfører, så det er egentlig ikke fordi, det overrasker mig, men jeg synes alligevel, det er vigtigt at konstatere. Jeg lytter mig også til, at der er rigtig mange fællesmængder i de ting, der bliver sagt. Der er rigtig mange af de samme temaer, der går igen, men også svar på temaer, der går igen. Fordi en ting er, at temaet er det samme, men svarene på dem er også på rigtig lange stræk de samme ting, der bliver kredset om. Vi har en stærk folkeskole i Danmark, og det vil sige, at altså, H.C. Andersens eventyr, det slår jeg mig faktisk også på. Altså ikke eventyret, for det synes jeg er fantastisk. Men beskrivelsen af folkeskolen som en lang deroute, den får man altså ikke mig til at hoppe på. Altså, ja, folkeskolen er væsentligt bedre i dag, end den var for 50 år siden. Og vi har en fantastisk stærk lærerstand i Danmark. Og man må bare sige, at de lavede jo et brag af et stykke udviklingsarbejde fra den skole, jeg gik i 80'erne og frem til, jeg ved ikke hvornår, nullerne. Altså, og hvor at der ikke var store forkromede reformer, som indrammede en ny måde at gøre tingene på, der udviklede skolen sig, fordi lærerne udviklede skolen. Fordi en samlet lærerstand med den ledelse, der var, udviklede folkeskolen til at nå nye højder. Er der noget, vi har tabt undervejs? Ja, det er der da. Og der er til gengæld enig. Altså, fokusen på læring, de stærke fag som centrum for det, vi har at gøre med, det mener jeg simpelthen er noget af det, vi har tabt. Og når vi er ved fag, så har vi simpelthen også tabt at have et bredt dannelsesbegreb. Og det er jo ikke, fordi jeg gerne vil tilbage til, at pigerne sidder og har barnepleje og husgerning, og drengene har træsløjt. Men, altså fordi ligestillingen er trods alt kommet lidt længere, end da man havde de fag. Men vi har bevæget os fuldstændig væk fra almindelige færdigheder, man skal bruge i sin tilværelse, når man bliver voksen, uanset hvilket arbejde man skal have. De er ikke længere en del af skolen. Og madkundskab er der endnu. Men barnepleje er det ikke. Altså, og nu har jeg jo simpelthen de sidste, jeg ved ikke hvor mange år, hørt på, efter jeg fik børn, så den ene gang efter den anden, så bliver der jo skældt ud i aviserne over, at folk ikke kan finde ud af at opdrage børn og kølingbørn og alle mulige ting. Men det er da enormt spændende, at den generation, som afskaffede, at man lærte os at opdrage børn, at de så har utroligt travlt med at sige, at man ikke er i stand til det. Ja, det er der jo så ikke så meget at sige til, kan man sige. Altså så helt almindelige færdigheder, som er en helt almindelig del af det at blive voksen, er ikke længere en helt almindelig del af vores folkeskole. Og det handler om fag. Det handler om mængden af fag, der er snævret ind. Det handler om, i kompromisernes hellige navn, er der nogle fag, der er blevet slået sammen, eller som helt er røget ud, fordi der skulle gives plads til noget andet. Og derfor så står vi i dag med et dannelsesbegreb, der efter min mening er alt for smalt. Og det handler ikke kun om, hvad folk skal lave, når de bliver store. Det handler om, at vi skal alle sammen have en tilværelse, som indbefatter utrolig mange forskellige ting, som vi gerne skal kunne mestre. Hvis vi skal myndiggøre, og hvis vi skal mægtiggøre en generation, så handler det om at kunne de ting. Vi skal alle sammen et eller andet med at ordne nogle tagrender om efteråret. Vi skal alle sammen nogle unger, der skal hentes i institutioner. Vi skal finde ud af alle de dilemmaer, man har omkring det at opdrage børn. Vi skal alle sammen passe et arbejde og vide, hvad det er for en størrelse, men der er jo stort set ikke erhvervspraktik i skolerne længere. Altså, så der er masser af ting, vi glipper at have inde som en del af vores folkeskole. Den er blevet for akademisk. Den er blevet for, hvis jeg skal sige det, det må man gerne, når man er kvinde, tror jeg nok, i de her meget kønsfokuserede tider, så er den blevet meget feminint orienteret, må man bare sige. Altså, da jeg gik i skole, der havde man jo metalsløjt. Det er da et fag, der er til at forstå. Vi havde et kæmpestort metalsløjtlokale nede i den ene ende af skolen. Og det betød jo så, at man kunne have metalsløjt, når man gik i 8. og 9. klasse.
Så kunne man i øvrigt også, hvis man var til den slags, rode med sine knaller der efter skoletid, og bruge skolen som en ramme for den slags. Det fandt jeg aldrig rigtig fidus til, men bare for at sige, at der havde man altså rigtige fag med rigtige maskiner, med rigtige værksteder, på rigtige folkeskoler, som klædte folk på til at skulle noget andet, end at tage en studentereksamen. Og så undrer folk sig over, hvorfor er det, alle de unge trækker over mod det almene gymnasium? Ja, det er der da ikke noget at sige til. Fordi det er jo sådan set det allermest trygge valg, man kan træffe i hele verden. Fordi det er jo det, man har prøvet i forvejen. Det er jo det, man har prøvet de sidste 9 år. Og så kan man så tage 3 år ekstra af det samme. Og det er der simpelthen ikke en måde at drive folkeskole på. Det bliver bare nødt til at sige. Altså, det er simpelthen for enøjet. Altså, så hvis vi undrer os over, at der ikke er flere, der vælger en erhvervsuddannelse, så ligger den jo lige præcis der. Jamen, det er jo fordi, at de ikke længere har metalsløjt. Det er fordi, at man har lavet et fag, der hedder håndværk og design, hvor man slår 2 totalt forskellige discipliner sammen i et fag. Lad nu fag være fag. Og der er jeg uendeligt enig med det, som hr. Henrik Dahl sagde. Så den del omkring H.C. Andersens eventyr, som om at skolen lå ude på en lang derude, det tror jeg ikke på. Skolen er meget, meget bedre i dag, end var 50 år siden. Det, der måske er hemmeligheden, er bare, at det ikke fatter, der er årsag. Vel? Det er ikke også politikere, der er årsag til det. Det er jo fordi, at lærerne og lærerstanden i Danmark har skabt en ufatteligt god skole i samarbejde med forældrene og i øvrigt i samarbejde med eleverne ude på skolerne. Så har vi lavet nogle reformer, der i bedste fald ikke har gjort det værre. Og det er jo sådan en helt selvstændig historie, ikke? Og det vil sige, at det måske fatter, man skal koncentrere sig lidt om i den sammenhæng. Og der er jeg simpelthen enig med dem, der siger, at fatter skal give en lille smule slip og skal sørge for, at der er en langt større frihed til, hvordan man indretter skolen derude. Men det undrer mig faktisk, at dannelsesbegrebet ikke har stået mere centralt i debatten i dag, vil jeg gerne sige. Og det er selvfølgelig fordi, at vi her i dag gør status over en folkeskolereform. Og derfor giver det måske meget god mening, men jeg vil i hvert fald gerne slå an, at set med socialdemokratiske briller, der er det kernen i den debat, vi skal have med hinanden. Vi skal have udvidet vores dannelsesbegreb. Undrer man sig over, hvorfor drengene keder sig? Der er altså ikke kun drenge, der keder sig i folkeskolen. Der er også piger. Der er bare flest drenge, der keder sig i folkeskolen. Vi mister dem på mellemtrinnet. Det sætter sig i deres faglige resultater. Det er ikke godt nok. Og det vil sige, at der skal gives nogle helt andre også redskaber til lærerne, for faktisk at skabe en skole, der kan favne alle. Og der er det rigtigt, at fokus på fagene, det tror jeg sådan set er en af de ting, vi skal ind og kigge på. Hvordan er det, vi får skabt en fagrække, som er anderledes end den i dag? Og der har vi haft en lang diskussion om praksisfaglighed. Altså i hvert fald på Christiansborg. Hvis man kigger på, hvordan det bliver evalueret, så er der ikke så mange ud over folk på Christiansborg, der egentlig har fidus til det. Men jeg tror, i stedet for at bruge mange kræfter på at diskutere praksisfaglighed, det tror jeg sådan set, at lærerne er fuldt i stand til selv uden vores involvering, så tror jeg, at vi skal tale om fag, og hvordan kommer fag til at stå centralt, og hvad er det så for nogle fag? Altså, er det kun dansk og matematik og fysik og kemi og kristendomsundervisning, og hvad har vi derudaf? Eller kunne man forestille sig at genintroducere for eksempel metalsløjd? Kunne man forestille sig, at vi genindfører bare en eller anden type af byggefag? Kunne man forestille sig, at vi havde noget, der handlede om landbrug og fødevare? Altså, personligt kunne jeg godt. Og jeg tror, at det ville være meget, meget gavnligt for skolen, hvis vi fik fokuseret på fagene og på at kunne fag. Og der er enig i, at metodikken ligger inde i fagets egen logik, og ikke i tværfagligheden, ikke i projektarbejdet, ikke i... Og det er ikke, fordi man ikke godt kan krydre det med det. Det kan man godt, for at skabe noget variation, men kernen i et fag er faget og fagets metode. Så er jeg meget, meget enig i, at kravene er alt for abstrakte. Alt for abstrakte. Og det er jo tilbage til den måske lidt feminint orienterede skole. Der mener jeg også godt, at man kan være noget tydeligere, end tilfældet er i dag. Så nævnt konservativ både mobning og også inklusion faktisk på det konservative, som jeg lige blev mærke, at der kan være enkelte, hvor jeg har overhørt, at det blev sagt. Men faktisk tror jeg, at konservativ var de eneste, der nævnte mobning. Det mener jeg er fuldstændig afgørende. Der er rigtig mange, der har sagt trivsel heropfra. Det hænger selvfølgelig lidt sammen med det. Men mobning skal også have sin selvstændige plads i forhold til, hvordan vi griber folkeskolen an. Altså skolen set med børnebriller og det, der foregår i frikvarteren. Og nu vil jeg ved den inklusion. Altså, jeg er blevet spurgt rigtig meget til, hvad jeg egentlig mener med det her med, at der er problemer i elefantstørrelse, men det skal spises i bidder. Betyder det så, at jeg vil lave om, eller betyder det, at jeg ikke vil lave om? Altså, man skulle jo være en tåbe, hvis man konstaterede, at der var problemer i elefantstørrelse, så bare sagde, jeg synes, jeg ikke tænker mig at gøre noget ved.
Så det, jeg selvfølgelig mener med det, det er, at vi skal gøre det på en måde, hvor vi ikke får kastet hele folkeskolen op. Og det er jo fordi, jeg mener det, når jeg siger, at vi har en stærk folkeskole. Vi har en rigtig stærk folkeskole. Og det forløb tilbage i 2013 og den folkeskolereform, der kom, og alt den modstand, der var på det, i sagens natur ovenpå et lockout, lykkedes ikke at kuldsejle lærerne. Det viser altså en vis ukulighed, vil jeg sige, fordi at det var en hård tur. Jeg tror, vi skal passe meget på med at komme hen et sted igen, hvor vi tager hele folkeskolen, kaster den op i luften, gør det den til en stor, kæmpe politisk kampplads, hvorefter at man som lærerkollegium på en eller anden måde skal forsøge at samle stumperne op bagefter og få skabt et fællesskab omkring den folkeskole, som alle så har slået sig om i offentligheden. Det tror jeg virkelig, vi skal lade være med. Men jeg vil gerne være også enormt konkret, fordi det synes jeg på en eller anden måde, det så også, når jeg siger, at jeg gerne vil spise elefanten i bider, hvad betyder det så? Jamen det betyder helt konkret, at jeg vil enormt gerne, at Folketingets partier har sammen med, altså et tæt samarbejde med parterne. Det er det, det handler om, når vi parterne imellem, og det vil sige jo forældre og elever, pædagoger, lærere, skoleledere, kommuner og mig selv, sagde hun som minister, har etableret sammen om skolen, så er det jo simpelthen et ønske om at lave en ramme, hvor at det politiske kan møde interessenterne, det fællesskab, der er rundt om folkeskolen, og så gøre sådan, som vi jo gjorde det i fællesskab med hinanden her fra Folketingets side, i forbindelse med de første drøftelser om nyt evaluerings- og bedømmelsessystem. Det vi konkret gjorde der, det var, at alle Folketingets partier mødtes med forskere, som vi havde input til at komme med deres perspektiver i forhold til evaluerings- og bedømmelsessystem, og så i øvrigt alle interessenterne på folkeskoleområdet, som nu er dem, der står bag og har etableret sammen om skolen. Og det mener jeg simpelthen er prototypen på det. Vi skal tale med hinanden, og vi skal have den treklang, som i øvrigt Danmarks Lærerforening har både efterspurgt, men jo også efterlevet, altså hvis man har etableret den i nogle af de forer, som de har lavet. Den treklang, der handler om, at forskere og så dem, der er omkring skolen og politikere, skal kunne arbejde tæt sammen med hinanden, hvis der skal skabes forandringer i folkeskolen. Så det mener jeg, det der skal til. Og helt lavpraktisk og konkret betyder det også, at de første møder har vi haft, det var fru Ellen Trane Nørby også inde på, i forhold til evaluerings- og bedømmelsessystem. Det mener jeg, det første sted, vi kommer videre med og forandrer på folkeskolen. Så mener jeg også, at vi i efteråret skal tage fat om at fortsætte den debat, vi også var kommet i gang med, der handler om frihed i folkeskolen. Og så kommer der i efteråret en inklusionsrapport igen, skulle man hilse, eller måske sige, fordi det er faktisk igen. Og så vil jeg jo mene, at det var oplagt, at vi også tog fat om det tema. Alle andre kan jo så have andre opfattelser af, hvad der er for nogle temaer, der skal drøftes i forligskredsen. I øvrigt også blandt interessenterne. Det kan også være, at forskerne peger på nogle ting, som jeg ikke har med her. Og efterhånden, som vi finder frem til løsninger på de problemer har været grundigt rundt om den analytisk, jamen så kan vi jo til at konkludere. Og det vil sige, at jeg tror, at vi konkluderer på spørgsmål om national test, når vi når på den anden side af sommerferien. Det håber jeg da meget. Jeg synes, vi er kommet langt. Jeg synes, vi er blevet klogere. Jeg mener i øvrigt også, at der var nogen, der nævnte, at det var et meget, meget klogt udspil, Danmarks Lærerforening er kommet sammen. Jeg tror, det var hr. Jacob Mark, at skolelærerne er jo i fællesskab med skolelederne og KL kommet med nogle bud på, hvad man kunne gøre med evaluerings- og bedømmelsessystem. Det mener jeg også er inspirerende læsning. Og det vil sige, jeg mener egentlig også, at vi er et sted, hvor at den lange proces, vi har haft omkring det spørgsmål, den har båret frugt. Så jeg mener, at det er det, der er den konstruktive og rigtige vej til at skabe forandringer af et skolevæsen, det er at have det der helt tætte samarbejde. Og det betyder altså ikke, at man skal lave, altså det er jo et spørgsmål om, vil man gerne lave aftalen om alt? Overskrift, aftalen om alt. Kolon. Altså, det var jo godt. Og det er uden at sige noget negativt om mit gamle parti, så var det nogle gange nogen af de gamle i mit gamle parti, der mente, at så skulle man lave det hele om på en gang, eller også så skulle man i hvert fald bare lade være. Heldigvis er mit gamle parti ikke der mere, at der er kommet en lidt større forhandlingsvillighed. Jeg tror meget lidt på ideen om aftalen om alt. Jeg tror, det er væsentligt bedre at sige, at hvis der er et problem, så løs det. Hvis det problem har rodet en reform, man selv har ansvar for, så skal man alligevel løse det. Og lad være med at lade sin stolthed stå i vejen for, ja, det kan da godt være, man tog fejl, så må man jo lave det om. Altså, det kan jo i hvert fald ikke lægge skolebørnene i Danmark til last, at der er blevet truffet nogle forkerte beslutninger på et tidspunkt. Jeg synes egentlig ikke, det handler så meget om at sige, at nu må vi så se at komme videre, så ingen må længere drøfte det, der skete i 2013. Det synes jeg godt, man må.
Jeg mener, det var et meget, meget uskønt forløb. Det er noget, der stadigvæk har sin dybe, altså har slået sin dybe rod i en del af lærerstanden. Og det forstår jeg godt. Og det vil sige, at jeg synes sådan set, det er vigtigt, at man også kan dvæle, også ved de fejltagelser, man har begået. Det er sådan set også sådan, at, at man lærer bedst af dem. Og det var et uskønt forløb, og derfor er der ikke noget at sige til, det stadigvæk præger en del af debatten på folkeskoleområdet. Så jeg synes egentlig ikke, der er behov for at sige, nu skal vi så til at komme videre. Det jeg synes, der er et behov for, det er, det nytter ikke noget at sige for eller imod folkeskolereformen. Altså de steder, hvor man har fået bevægelse til at fungere rigtig godt, og hvor der er grupper af elever, der er blevet super motiveret af, at man har fået det til at fungere, jamen så skal det da ikke bare være, fordi man er imod folkeskolereformen i det hele taget, så gider man i hvert fald ikke det. Det hører heller ingen lærer gøre i øvrigt, men sådan kunne der godt være politikere, der indimellem fandt på at opføre sig. Der må det jo være sådan, at vi siger, jamen hvis det fungerer godt, så if it ain't broke, don't fix it. Og omvendt, altså at man simpelthen går fordomsfrit til at tage de diskussioner, der er omkring folkeskolen, det vil sige, er der et problem, om man har været for eller imod reform oprindeligt, så synes jeg egentlig, det vil være utroligt fremkommeligt, at man løser problemet, i stedet for at hænge sig i, om man var for eller imod. Ja, men altså for mig er det utroligt vigtigt, at vi får diskuteret dannelsesbegrebet. Så er frihed blevet diskuteret løbende i løbet af dag. Det sætter jeg stor pris på. Jeg mener, det er en af de vigtigste dagsordner. Jeg fik lige tallene ned, ikke? Altså fru Marianne Hjelved startede med at sige, at der er ét formål for folkeskolen, og det er bare det, man skal køre efter. Jeg ved ikke, om man skal gå helt så radikalt til værks, men alligevel, min pointe er lidt i samme retning som den, som fru Marianne Hjelved kommer med. Jeg vil bare lige nævne, hvor mange der egentlig er, ikke? Vi har 215 kompetencemål for folkeskolen, og så har vi 866 færdigheds- og vidensområder, som er obligatoriske, og så har vi 3170 vejledende mål for folkeskolen. Altså, prøv lige bare at lade det synke ind en gang. Altså, prøv at tænke på, hvor lang tid det tager bare at læse det. Altså, hvis vi tager alle de mål, både vejledende og obligatoriske, og bare den tid, man skal sætte sig ned og læse det, der er der ikke noget at sige til, at lærerne synes, at de bruger deres tid på noget forkert, hvis det er det, vi har sat dem til. Og det er det. Det dur simpelthen ikke. Det vil være min påstand, at der ikke er ét barn i den danske folkeskole, der er blevet bedre til hverken at læse eller regne af, at de mål, de er blevet udfærdiget. Og det synes jeg bare, man skal tænke over. Altså, New Public Management, som jo er det, der ligger bag den her måde at tænke på, er efter min mening nået sin endestation. Det skal være slut. Det er ikke første gang, jeg har stået og sagt det her fra den her talerstol. Nu har vi haft en lang periode med corona. Der har der været meget vide frihedsgrad i den danske folkeskole, heldigvis for det. Men nu er vi altså ved at være på den anden side af corona, og det vil sige, at nu er det altså også ved at være tid til at tage fat rigtigt om, hvad der skal ske omkring nogle af de her ting. Det er et kæmpe problem, at man har pladret folkeskolen til i så meget styring, som tilfældet er. Så ja tak til frihed for lærerne. Og jeg har det så omvendt også sådan, at, og det ligger jo så i forlængelse af det her, Jacob Marx siger i forhold til, jamen, altså, der skal vel være en eller anden form for boldværk på et eller andet. Nu har vi lige lavet med jo helt bredt flertal Folketinget nogle frihedsforsøg i to kommuner vedrørende folkeskolen. Der har vi lavet nogle hegnspæle. Altså, fordi det kan godt være, der er kommet fuld frihed. Men det er der jo så ikke alligevel, fordi et eller andet sted er vi jo alle sammen enige om, at der skal også være et ansvar. Man kan jo ikke bare afvise børn i den danske folkeskole, for eksempel. Altså, det duer ligesom ikke. Et barn skal jo have ret til at komme i skole. Og det vil sige, at der er jo givet fuld frihed, og så ikke helt alligevel. Det er også stadigvæk gratis at gå i folkeskolen. Ja, det er ikke tilladt at tage, brugerbetaling for folkeskolen i de pågældende to kommuner. Og en række andre ting. Det er stadigvæk en rettighed at have et elevråd, og så videre, så videre, så videre. Men ser man på mængden af hegnspæle, jeg tror, de fylder en sides penge eller to, sætter man det over for en folkeskolelovgivning med tilhørende alt muligt andet, så er der jo meget langt mellem de to ting. Og det tror jeg er en rigtig god idé, at vi går i gang med at diskutere, hvad er det så for nogle ting, der er de afgørende ting, vi stadigvæk har styr på. Fordi udfordringen er jo, at jeg kan jo, hvis jeg kigger rundt her i salen, jeg ved jo lige præcis, hvis jeg siger for eksempel, okay, så skal der ikke længere være krav om kristendomsundervisning, så vågner herr Alex Arnsen, hvis ellers at jeg holdt en kedelig tale. Og så er det helt sikkert, som trold af en æske. Eller hvis man sagde, så afskaffer vi alle former for test og eksamen i skolen, så vil jeg vågne, hvis jeg ellers var faldet i søvn. Fordi det er jeg simpelthen imod.
Og sådan kan vi simpelthen tage punkt for punkt for punkt. Der er jo ikke nogen af de regler, og der er ikke nogen af de styringsmekanismer, der er lavet, fordi der er nogen, der er onde. Det er jo mængden. Det er jo fordi, at hver enkelt parti sidder med sin enkelte. Altså, det blev spurgt, hvorfor er det lige dansk matematik og historie? Ja, det kan jeg da godt regne ud. Det har der været, fordi det var et kompromis. Ikke? Alle er enige om dansk og matematik, og så har der garanteret, jeg har ikke deltaget i forhandlinger, men jeg kan da gætte, at så har der været en diskussion om, om det var fysik-kemi, eller om det var engelsk, eller om det var historie. Og så på det tidspunkt har der været en stærk dannelsestradition og en diskussion om danskhed i vores samfund, som har gjort, at det var historie, der blev det tredje. Og jeg kan se på Alex Arnsen, at jeg har ret. Det er da sådan det der kompromis er lavet. Og det vil sige, hvis man skal svare på, hvorfor det er de tre fag, så er det derfor. Dansk og matematik er alene om, og det sidste fik Dansk Folkeparti for at være med i aftalen. Så det er sådan det andet. Og det vil sige, hver gang vi laver regler herinde, så er det jo et udtryk for et kompromis. Og heldigvis da kan man gætte, at det er sådan, det hænger sammen. Fordi vi har valgt politikere for, at der skal være en gennemsigtighed i, at der er et politisk aftryk. Men det betyder også bare, at det kan være tid til at rydde op, når vi har haft en forligskrise så mange år. Tak for ordet. Tak til ministeren. Der er en række korte bemærkninger. Først til hr. Jacob Mark, Socialistisk Folkeparti. Værsgo. Tak for en god tale og opsamling. Ministeren siger, at hvis der er et problem, så løs det. Og det er ministerens tilgang. Jeg synes, det er ret åbenlyst, at der er i hvert fald et stort problem, og det er så det, ministeren måske kalder den store elefant. Og det er jo, at man har lavet en lang skoledag, hvor man binder et minimumstimetal, som dels betyder, at ressourcerne bliver smurt meget tyndt ud, at der ikke er fleksibilitet ude lokalt. Det skaber høje gennemsnitlige undervisningstimetal og lav tid til forberedelse. Det holder nogle ressourcer, der kunne være brugt til turboforløb eller tovoksenordninger, og så udhuler det SFO'en. I alt undersøgelse og forskning, der er lavet om folkeskolen, der er der markant store flertal for alle grupper, der bruger folkeskolen, der peger på det her som kernen. Hvorfor er det, at ministeren ligesom ikke vil anerkende, at det er her, vi skal ind og rykke, hvis vi skal rykke på problemerne? Jamen, det er jo simpelthen, fordi vi ikke er enige om problemdefinitionen her. Og det er jo derfor, vi bliver ved med at støde ind i den her. Altså, og jeg mener helt uforandret ikke, at det, vi behandler her i dag, som er følgeforskning, det ville jo have været meget nemmere, hvis man bare havde videnskabeligt belæg for, enten at du havde ret, eller jeg havde ret. Det er jo det, der er sket i forhold til lektierne. At der må man bare sige, det har jeg taget fejl på. Så er den ikke længere. Det kan man jo så se, at de tal, der er kommet ud af det. Der har jeg og Socialdemokratiet simpelthen bare, det passer jo ikke. Det, vi har sagt om lektier, det kunne vi ikke vide, men det har bare vist sig ikke at passe. Men hvad skoledagens længde angår, der er der bare ikke videnskabeligt belæg. Det er jo rigtigt, man kan godt sige, hvad er holdningen til det? Altså, mener børnene selv, at de går for lang tid i skole? Det gør de. Det gjorde vi også dengang, jeg gik i skole. Og når man så bliver gammel nok, så betyder det også, at hvis man tør, så begynder man også nogle gange så ikke at dukke op til ydertimerne, når man går i gymnasiet. Elever altid ment, at de gik for lang tid i skole. Vi har en forskellig opfattelse af det spørgsmål. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Men det der belæg for, at det trivselsmæssigt skulle være et problem, eller det fagligt skulle være et problem, eller det omvendte, det findes ikke ifølge forskningen. Kig på det helt naturligt og sige, at man udvider antallet af fagtimer i dansk og matematik med det resultat, at børnene er blevet dårligere til at læse og regne. Og det er jo åbenlyst, fordi man har valgt en model, hvor at ja, man giver flere timer, men man smører ressourcerne tyndt ud, holder skolerne i deres jerngreb, og det betyder så, at lærerne skal undervise stadig mere, for kortere tid til forberedelse. Man kan ikke sætte ind der, hvor der virkelig er problemer, og der er ingen fleksibilitet til at lave anderledes undervisningsformer lokalt. Altså, og både forældre, lærere og pædagoger siger, at det er det her, der er kernen i problemet. Jo, men nu blev det så også lige udvidet, hvad det var, der var svarene på det, ikke? Jeg mener også, der mangler fleksibilitet til at tage retlæg i skoledagen. Det mener jeg sådan set er helt åbenlyst. Altså, det er jo derfor, vi taler om frihed. Altså, det at kunne træffe lokale beslutninger om at gøre ting på en anden måde, end det, der er standarden. Jeg mener jo også, at de frihedsgrader, der allerede er i folkeskolen, bliver brugt alt for lidt. Blandt andet, fordi kommunerne, udover vi laver utrolig mange regler, så gør kommunerne det jo også. Så gør lederne det jo også. Og det vil sige, det der med, at læreren i sidste ende selv står og kunne træffe nogle beslutninger, den mulighed er for lille. Men det at pege på en enkelt ting og sige, det er det her, der er kernen til hele problemet. Ah,
så let tror jeg så alligevel heller ikke, verden er. Og jeg anerkender ikke, at der er den problem. Jeg anerkender, at der er den uenighed. Men jeg tror simpelthen ikke på, at, og derfor jeg anerkender ikke, at svaret er så let. Altså, så ville det vel også have været sådan i 2019, da man skruede ned for tiden, at så havde en del af problemet løst, og det har det jo ikke. Nu skruer formanden ned for tiden, fordi debatten har været i gang lang tid, og der er stadig rigtig mange korte bemærkninger til. Nu kommer den næste. Det er til hr. Jens Rode. Kristendemokraterne, værsgo. Tak for det. En af de ting, der generer mig, det er jo, at... Nej, lad mig vente om. Jeg har opholdt mig rigtig meget i udlandet igennem mit liv. Og når jeg kigger ind på vores samfund, så er det godt nok fantastisk. Mm. Og når man så... Det er jo alt sammen runden af den danske folkeskole. Når alt kommer til alt. Og når man hører debatten om den danske folkeskole, og det er igennem alle årene, også i 2001 og hvad ved jeg, så skulle man jo tro, at der var noget rivravruskende galt. Det tror jeg ikke er motiverende for lærerstanden, og det er sådan en lille smule ærgerligt. Ministeren tager selv kønsdiskussionen ind. Nu siger jeg bare lige, det der med hvad fatter, som hr. Henrik Dahl også nævnte, så vidt jeg husker, så de sidste 10, ud af de sidste 10 undervisningsminister, der har vist kun været 3 mænd. De andre har været kvinder. Bare lige for at slå det fast. Nå, det var kommentaren. Det korte spørgsmål er, som jeg stillede til fru Ellen Trane Nørby. Hvad betyder frihed for ministeren? Ministeren. Er det statsdoseret frihed, eller er det ægte frihed? Ministeren. Jeg mener, at frihed betyder en langt større grad af mulighed for den enkelte lærer til at tilrettelægge dagen, undervisningen i skolen, i hverdagen. Og det ikke betyder, det tror jeg næsten er den nemmeste vej rundt egentlig at forklare det, det jeg ikke mener, det betyder, det er muligheden for at kunne sortere elever fra, muligheden for at kunne lade nogle skoler være dyre, mens nogle andre er billige. Det ikke betyder, det er friheden for at tage ansvaret i forbindelse med overgangene fra for eksempel daginstitution til skole eller fra skole til ungdomsuddannelser. Friheden til at være så elendig i en skole, man kan slippe afsted med, uden at nogen griber ind. Altså, så jeg tror i virkeligheden, at det nemmeste, og det var derfor, jeg nævnte hegnspælene i min tale fra frihedsforsøget, som er blevet etableret. Det er fordi, jeg kan godt lide at sige, okay, hvad er det, der er et minimum? For mig er det vigtigt, at vi som fællesskab tager stilling til, hvor ligger skolerne henne? Det er ikke et bestyrelseslokale, det skal bestemmes. Folkeskolen er det bankende hjerte i hvert lokalsamfund. Der er noget økonomi, der skal tage stilling til. Skolen skal have en vis kvalitet osv. Og ud over det, så synes jeg, at vi skal kigge lidt på de der utrolig mange tusind mål og sige, det var så måske ikke lige det, der lå inden for rammer det, jeg sagde her i hvert fald. Hej, Jens Rode. Jeg vil sige så meget, at jeg er meget enig i, at det, at man driver privatskole og friskole osv., fritager ikke en fra et ansvar. Og det er ligegyldigt, om det er gymnasiet eller hvad vi taler om. Det sidder vi jo og forhandler om i øjeblikket. Så det er jeg sådan set enig i. Men hvordan forholder ministeren sig til begrebet selvstyrende skoler? Og det, som fru Marianne Hjelved talte om, nemlig folkeskolens formålsparagraf. I virkeligheden burde det jo bare være det, der styrer folkeskolen. Ministeren? Paragraf 1 og 3. Resten kan vi smide ud, efter min mening. Ministeren? Det var faktisk ikke fri- og privatskoler, jeg talte om, det var folkeskoler. Og det siger jo lidt om, hvor langt jeg egentlig er villig til at gå på den frihedsdagsorden. Det var folkeskolen, jeg talte om. Med de der hegnspæle. Altså lige nu, der har vi jo meget lidt lovgivning for friskolerne, og ekstremt meget lovgivning for folkeskolerne. Og alt muligt andet regelværk. Og jeg mener, at det vi har gjort med frihedsforsøgene, hvor det er folkeskoler, der får lov til at køre, ikke med fuldstændig frie rammer, fordi sådan skal det selvfølgelig ikke være. Man skal tage et socialt ansvar. Man er en distriktsskole. Skolen skal være gratis. Der er nogle bestemte principper, som jeg mener er helt afgørende. Man skal kunne gå til en eksamen, der gælder efter en national standard. Men der er jo meget langt fra det, jeg siger her, og så til det, der er virkeligheden, ikke?
Og jeg vil meget gerne derhen, så det var faktisk ikke en beskrivelse af fri- og privatskolerne, jeg var ude i. Det var faktisk en beskrivelse af, hvor vil jeg gerne have med skolerne. Og det vil sige, at det giver jo sådan en idé om, jeg ved ikke, om man skal kalde det selvstyrende skole. Altså, jeg havde meget udsat på fru Merete Riisagers forslag, men der var der også gode toner i det. Jeg vil bare ikke gøre folkeskolen privat. Altså, det skal man slet ikke tage fejl af. Det kan godt være, at formanden ikke er så høj, men jeg tænker, at man alligevel kan fornemme, at når jeg har rejst mig, så er det hele tiden langt overskredet. Nu er det fru Marianne Hjelved til en kort bemærkning. Værsgo. Ja, man må styre sin utålmodighed. Redegørelsen, som vi har behandlet i dag, den er jo, har jo sat en hel masse i gang nu. Altså, vi har selvfølgelig vidst alt det, vi har snakket om her. Det, der er sagt i talerne osv., er jo ikke nyheder. Men alligevel er det ligesom et nyt skridt. Og det har vi set ved den kronik, der blev offentliggjort. Jeg mener, det var en kronik i Berlingske Tidende for et par dage siden, med en række centrale aktører inden for folkeskoleområdet. Vi var bare ikke med. Vi var læserne til det. Så derfor spørger jeg, i virkeligheden med en meget positiv mening, vil ministeren forsøge at udarbejde en plan for, hvad skal vi ske, hvad skal der ske nu? I et eller andet omfang i hvert fald. Så vi kan se for os, hvad vej vi skal. Vi kan måske også komme med nogle idéer eller nogle ønsker, hvis vi mener, der er noget, der er glemt. Så når vi er fælles om en forståelse af, hvad det er for en plan og en vej, vi går nu. Minister? Altså lad mig sige det på den måde, at det vil jeg faktisk ikke. Og jeg ville synes, at det var den lige lugte vej til at blive kaldt magtfuldkommen for sit liv. Jeg vil utrolig gerne lytte på, hvad der er, man i fællesskab i folkeskoleforligskredsen vil drøfte med hinanden, og man kunne forestille sig at drøfte med parterne og i øvrigt forskere. Og på samme måde vil jeg enormt gerne høre i det nye forum Sammen om skolen, hvad man forestiller sig og vil drøfte. Og jeg har jo selvfølgelig mine bud, men det skal, altså, og jeg vil også gerne samle en plan til sidst, men jeg vil gerne vente til, at vi har sat os og lyttet ordentligt på hinanden, fordi det tror jeg er den bedste vej rundt om. Til det er egentlig både et ja og et nej, ikke? Fordi ja, jeg vil gerne lave en oversigt over, hvad vi ender med at komme frem til, der skal foregå for eksempel hen over efteråret. Men ikke før, at vi både har haft en snak i folkeskoleforligskredsen og i det nye etablerede forum. Det skal ikke være mig, der dikterer planen. Fru Marianne Hjelved. Ja, tak, men jeg forestiller mig heller ikke, at det skulle ske her inden sommerferien. Men det der, når jeg rejser det her, så er det fordi, da jeg læste en kronik og afsenderne på den, så tænkte jeg, nu er det gået i gang. Men de har bare ikke taget Marianne Hjelved med. Så det er jo sådan set det spørgsmål, jeg siger, hvor bliver vi af i det der? Hvad er det for et forløb, der kommer foran os? Hvad er ministerens plan med det politiske? Og det behøver så ikke at være skriftligt, men så kan det være mundtligt, men et eller andet, som giver os et billede af, hvor er vi placeret henne i det her? For jeg vil ikke komme bagefter den gruppe meget udmærket bidragyder til den kronik. De glimrende folk, men vi var bare ikke med. Minister? Nej, i kronikken var jeg ikke med, men jeg forestiller mig det egentlig på samme måde som vores samarbejdsform omkring nyt bedømmelse af evalueringssystem. Og det vil sige, at de møder, der skal være, der skal vi jo være i fællesskab. Altså det vil sige ordførerne for de forskellige partier, og så de parter, der sidder, Danmarks Lærerforening og BUBL og Skolelederforening og KL og så videre, der sidder i Sammen om skolen. Og så vil jeg jo mægtig gerne, at vi tager et forskerlag med, så vi også får en fælles vidensplatform. Og det vil sige, at jeg ser ligesom det politiske liv, forskermiljøet og så lærer, forældre, elever med videre. Og de tre grupper skal have en proces i fællesskab med hinanden. Og det vil sige, at jeg forestiller mig ikke, der foregår alt muligt, hvor jeg alene er sammen med den ene eller den anden part, men at vi i fællesskab med hinanden driver det frem, er fuldstændig ligesom vi gjorde det i forbindelse med de utrolig gode møder, vi havde om nyt bedømmelse og evalueringssystem for efterhånden snart års tid siden. Den næste kort bemærkning til fru Mai Mercado, Konservativ Folkeparti. Værsgo. Jo, tak. Nu har vi jo diskuteret i snart 4 timer, og alle partierne har jo været op og holde deres taler, og ellers så er der jo et hav af spørgsmål, der også er blevet stillet, og det er jo det, når man så stiller spørgsmålet, så kan man jo sådan ane ind igennem sprækkerne, hvor kan der være noget, der er fremkommeligt. Det er lidt sværere med Socialdemokratiet, al den stund, at Socialdemokratiet jo ikke har stillet nogen spørgsmål til nogen af ordførerne. Så jeg vil egentlig bare stille et opfølgende spørgsmål til det, fru Marianne Hjelved sagde, fordi hvis nu alle i forligskredsen egentlig syntes, at det var en god idé, at der kom sådan en plan for, hvad man skulle drøfte af justeringer i folkeskoleforligskredsen.
og man kunne udbygge med egne forslag, og man kunne enes om det, så synes jeg, at det gav rigtig god mening, og det var oplagt for ministeren at samle en hel folkeskoleforligskreds om, hvad er det for drøftelser, vi skal have her i det kommende efterår. Minister? Ja, og det mener jeg simpelthen også skal drøftes i det nye Sammen om skolen. Det skal være både det ene og det andet sted, det bliver drøftet. Og det vil sige, at det mener jeg simpelthen ikke skal være sådan, at vi så starter det samarbejde op med at sige, at det er folkeskoleforligskredsen så bestemt. Så spændende med lærerforeningen og forældrene og eleverne og alt, hvad de gerne vil. Men nu har folkeskoleforligskredsen så truffet beslutning om en bestemt plan. Det kunne jo tænkes, at de faktisk havde nogle emner, de gerne ville drøfte med os, som ikke var de samme emner, som dem, vi gerne ville drøfte. Så det tænker jeg egentlig var en meget god form omkring det, og den tror jeg nok, jeg holder fast i. For mig, Mercado. Der hopper kæden lidt af, fordi det er jo ikke et spørgsmål om ikke at anerkende parterne og alle dem, som har en aktie ind. Det er jo ganske fint, at de kommer på banen, og de giver alle deres input til, hvilke justeringer, som de måtte synes. Jeg antager, at de heller ikke er 100% enige hele vejen rundt om bordet. Men når de så har drøftet, så lægger ministeren jo op til, at der skal være en form for en politisk involvering, og så synes jeg da, at det er meget relevant, det er fru Marianne Hjelved egentlig spørger ind til at sige, hvordan skal den inddragelse så være, fordi med det ministeren rent faktisk nu står og siger fra Folketingets talerstol, så lyder det som om, at den rolle, som sådan bliver tildelt de politiske partier, bliver meget, meget smal, og jeg opfatter egentlig bare, at der er mange partier her i dag, som egentlig har sagt, vi har en kæmpe stor aktie i folkeskolen, vi vil rigtig gerne diskutere justeringer, der har ikke været de her hårde kampe, som der plejer at være, der har faktisk været en rigtig god debat, som har bølget frem og tilbage. Så jeg synes egentlig, at ministeren skulle tage den udstrakte hånd, og så bruge det konstruktivt til rent faktisk at få lavet sådan en plan, som at Radikale også efterspørger. Minister? Jeg forstår faktisk ikke rigtigt, hvor i det smalle består. Og nu har fru Maja Mercado ikke flere korte bemærkninger, så det må hun forklare mig efterfølgende. Men jeg forstår simpelthen ikke, hvor i det smalle omkring Folketingets partier, hvor i det skulle bestå. Altså, vi har haft et langt og i øvrigt utrolig godt, desværre afbrudt af corona, men ellers utrolig godt forløb omkring bedømmelses- og evalueringssystem. Med virkelig godt input fra interessentside, altså dem, der nu sidder sammen om skolen. Rigtig godt input fra forskere. Hvor at vi har siddet som alle, altså hele folkeskoleforligskredsen, og i fællesskab fået alt det input. Og jeg ved ikke rigtigt, om det så er det, fru Maja Mercado mener, det er sådan en smal rolle, at vi sidder og får alt den input, hvorefter at vi træffer beslutninger i Folketinget. Men det er det, jeg lægger op til som samarbejdsform. Men jeg tror måske, jeg så misforstår, fordi jeg kan se, at fru Maja Mercado... Men det er den rolle, jeg forestiller mig, at det politiske liv har, så må det ikke, at man kan se magtplatformen for sig, trods alt. Næste kort bemærkning er til fru Ellen Trane Nørby, Venstre. Værsgo. Jamen, så vil jeg gerne følge op. Fordi jeg synes simpelthen, at det virker som om, at hele det her corona-enpartistyre er steget ministeren til hovedet. Altså, ministeren har lige sagt, at beslutninger om vores fælles skole skal ikke træffes ind i et bestyrelseslokale. Alligevel så kan vi så høre, at nu siger ministeren, at beslutningerne skal træffes kun med et parti til stede, nemlig Socialdemokratiet, som sidder i regeringen, og så parterne. Og der må jeg bare sige, der tror jeg jo mere på, at det skal træffes selvfølgelig også sammen med parterne, men jo demokratisk forankret i den folkeskoleforligskreds, vi har, som er bredt politisk sammensat. Fordi vores folkeskole sådan set skal have den brede politiske legitimitet, og jeg synes egentlig, at den refleksion, der har været for de fleste, jeg spurgte hr. Jens Juhl om det, jeg synes ikke helt, jeg fik et svar i forhold til det der med, at folkeskolereformen blev født ud af en konflikt, hvad det har betydet negativt for udviklingen af vores folkeskole. Og der synes jeg egentlig bare, nu har vi haft sådan en positiv, god diskussion, helt løftet til ånden af hr. Henrik Dahl også, at jeg synes måske, det er sådan lidt ærgerligt, at et helt simpelt spørgsmål, som jeg i hvert fald hørte det fra fru Marianne Hjelved om, kan vi få en procesplan for, hvornår det er, vi skal i gang med de her forhandlinger, lige pludselig bliver til sådan et udsagn om, at det skal så åbenbart ikke vedrøre os politisk, eller hvad? Minister? Nej. Det var sådan set et spørgsmål om, at jeg tænkte, at det var en god idé, at vi i folkeskoleforligskredsen, det var også det, jeg sagde, at vi i folkeskoleforligskredsen sammen med hinanden, i stedet for at jeg bare melder temaer ind og laver en plan, at folkeskoleforligskredsen har mulighed for det, og at interessenterne har mulighed for det. Og jeg kan godt høre, at begge de blå partier lige nu gerne, rigtig gerne vil høre det, fordi det passer så godt ind i det billede, man forsøger at tegne. At så er det kun mig, der skal mødes sammen med dem, og alle andre bliver holdt udenfor, og hvis man så meget som kigger ind ad døren, så bliver den smækket i af onde socialdemokrater. Nej, det der faktisk er meningen her, det er, at vi i fællesskab med hinanden, altså det vil sige folkeskoleforligskredsen,
Og så interessenterne skal forsøge at få meldt de temaer ind, vi respektivt har en opfattelse af, er vigtige. Og så på den måde finde frem til, hvordan vi kommer videre med de ret store emner, der ligger over for os. Jeg har selvfølgelig en holdning til, hvad jeg gerne vil. Jeg vil bare utrolig gerne, i stedet for at fremlægge en fiks og færdig plan, som man så enten kan købe eller lade være, have, at vi både har en drøftelse i folkeskoleforligskredsen om det, og også med interessenterne. Fru Ellen Trane Nørby? Jamen det er måske nok, fordi vi sidder tilbage med en oplevelse af grundlæggende med rigtig mange af os, at dem, der har været stopklodsen for nogle af de justeringer, der er nødvendige, det har været Socialdemokraterne. I 15 var Socialdemokraterne stopklods grundlæggende for, at man kunne reducere skoledagens længde, 16b, det fik vi heldigvis igennem. I 16 var Socialdemokraterne stopklods for, at vi netop kunne reducere de mere end 3.000 mål. Vi meldte det ud, vi fik det heldigvis på plads under fru Merete Riisager, som hr. Alex Ahrensen også gennemgik senere. Nu har den her redegørelse været forsinket i halvandet år, og jeg tror bare, vi er rigtig mange, der tænker, at nu skal vi ikke have endnu en proces, hvor ting bliver forsinket eller stålet. Og derfor er der behov for, at ministeren og regeringen indkalder partierne i forhold til, at vi reelt set får forankret den debat, vi har haft i dag, omkring hvilke justeringer, der skal til, at det også bliver til konkret handling. Og det var egentlig bare en positiv opfordring, for jeg synes, vi har haft en god debat i dag. Minister? Jeg tror, nogle af os havde den oplevelse, at der egentlig var et flertal for at lave det, der hedder en ikke-paragraf på folkeskoleområdet, uden om VKLA-regeringen. I forhold til alle de her krav, det er jo at have Alex Ahrensen, der sad som ordfører for Dansk Folkeparti, og stemte sammen med den daværende opposition. Altså, så på den måde kan vi jo skyde på hinanden og sige, at det var jeres skyld, og det var jeres skyld. Og virkeligheden er jo, at folkeskolen er jo et fælles ansvar. Langt størstedelen af partierne herinde sidder jo sammen med hinanden i folkeskoleforligskredsen, og har hver sin lodder del. Det ansvar, det synes jeg, man skal påtage sig. Og jeg mener, at vi skal have gode, konstruktive fælles diskussioner om, hvordan vi kommer videre. Jeg mener ikke, det er så frugtbart, det der med sådan at skulle skyde hinanden i skoene, at det var også bare jer, der gjorde det hele forkert. Vi har alle sammen et ansvar for den folkeskole, der er i dag, og vi har et ansvar for at komme også rigtig godt videre med, efter min mening, nogle super spændende og vigtige drøftelser om det her, når vi kommer på den anden side af sommerferien. Næste korte bemærkning er til hr. Jakob Sølhøj, Enhedslisten. Værsgo. Altså, hvis jeg skulle bidrage til, hvor inddragelsen måske var for smal, så har jeg allerede gjort det i min ordførertale. Jeg synes, det var klogt at brede det ud. Det, jeg nu lige vil høre, det er, har ministeren gjort sig nærmere overvejelser om praksisfagligheden, og jeg ved godt, tiden er fremskrevet. Men jeg får nogle gange det indtryk, at det virker meget påklistret. At så kommer vi i tanke om, det går vist ikke så godt med erhvervsskole, med erhvervsuddannelserne, og så klasker man lige en ekstra markat på, hvor der står noget om praksisfaglighed. Altså, er det ikke sådan, så hvis vi skal vende denne her udvikling, hvis vi skal vende elevernes interesse mod de fagligt betonede fag, mod erhvervsuddannelserne, så skal der noget rigtig stort til. Både simpelthen de fysiske rammer for skolen, men også de kompetencer, der skal til for at undervise i skolen. I og med, at det ikke har fyldt noget i overvis, så er kompetencerne der jo ikke. Det er et meget stort projekt, og det vil i hvert fald for den del også være godt snart at få gjort en lidt mere storstilet overvejelse om, hvad skal det gøre, sådan så at vi ikke kommer til at sidde tilbage med et indtryk, nogen af os, så der klister lige en ekstra markat på for en sikkerheds skyld, så er vi samvittigheden ren, men i øvrigt så sker der ikke et hammerslag alligevel. Minister? Og jeg må nok også erkende, at jeg kan ikke lade være med at trække en lille smule på smilebåndet over hele den der diskussion, altså fordi jeg tænker, der er en enkelt matematiklærer eller to, der har fundet ud af, at Pythagoras har noget at gøre med sløjtimer og sådan noget. Ikke? Det tror jeg faktisk ikke, at vi sådan politisk behøver at kloge os specielt meget på. Det tror jeg faktisk godt, at lærerstanden selv kan finde ud af. Så det er helt rigtigt, at det kan godt virke lidt påklistret. Ikke? Det er jo også sådan, det bliver taget imod af lærerstanden, skulle jeg hilse at sige. Og det er jo så ikke, fordi lærerstanden har noget mod praksisfaglighed. Det er bare et spørgsmål om, det har de sådan set bedrevet i hvert fald de sidste 30-40 år, helt uden at politikerne har behøvet at komme og sige alt muligt om det. Jeg tror i langt højere grad, det der er problemet, det er, at der mangler praktiske fag. Og det er noget andet. Det er simpelthen bare noget andet end praksisfaglighed. Og det kan jeg også høre, at det er hr. Jakob Sølhøj sigter henad. Og jeg mener bestemt, det er det, der er behov for. Det er der til gengæld virkelig også behov for, at vi får taget fat om i folkeskolen, fordi det er jo et dannelsesbegreb, der er blevet for smalt. Og så i desperation over ikke rigtig at gøre noget ved det, så finder man på, hvis vi bare kalder det praksisfaglighed, så løser problemet nok sig selv af anden vej.
Det tror jeg så ikke, det gør. Hr. Jakob Sølhøj? Ja, der tror jeg sådan set, vi er meget på linje, og det er lige præcis noget af den stil, jeg efterlyser. Og så i øvrigt også for skabt koblingen til hele den måde, vi snakker vejledning om i folkeskolen. Det har vi ikke rigtig noget at berøre i dag, men jeg tænker, det er vel også helt centralt i hele den diskussion, vi har om, hvordan sikrer man vejledning, hvordan inspirerer man på forskellig vis unge til ikke kun at gå én vej, men få et større blik for den bredde, der er i vores ungdomsuddannelse. Minister? Altså, det er ikke fordi, nu kan det meget hurtigt komme til at lyde som om, at jeg bare synes, at al vejledning er fantastisk, sådan som det er. Det mener jeg ikke. Men jeg vil sige, hvis man skal koncentrere kræfterne om noget, det skal man jo egentlig med politik, så vil jeg koncentrere dig om at sørge for, at de unge mennesker i virkelighedens verden støtter på noget andet end boligfag. I tilstrækkelig grad til, at det var mere åbenlyst måske, at hvis jeg nu synes, det her det er super sjovt, og jeg i den grad bliver motiveret af at gå i skole af det her fag, er det så nok i høj grad det, der gør, at man så vælger en ungdomsuddannelse, der har noget, der ligner. Og derfor så tror jeg, at den egentlige årsag til, at det er gået så galt, det er jo, at de bliver slet ikke introduceret for det. Og man, det er jo lidt svært at vide noget sjovt, hvis man aldrig har prøvet det før. Og der tror jeg ikke, en vejleder kan komme og sige, i det er utroligt morsomt, at jamen, hvis man ikke har nogen praktisk erfaring med at have metalsløjt, hvordan skulle man så vide, man synes, det er sjovt, selvom der er en vejleder, der siger, at det er skideskægt at have metalsløjt. Undskyld. Altså det er jo ikke, det tror jeg trods alt, at man selv skal have op under neglene for, at man finder ud af. Tak til ministeren. Det er registreret. Tak til ministeren. Der er ikke flere korte bemærkninger til ministeren, og da der heller ikke er flere, der har bedt om ordet, så er forhandlingen sluttet. Og det betyder, at der ikke er mere at foretage i dette møde. Folketingets næste møde, det afholdes i morgen fredag den 4. juni 2021 kl. 9. Og jeg henviser til den dagsorden, som fremgår af Folketingets hjemmeside. Mødet er hævet.